den 21. december 2013 i etiopisk kalender eller den 30. december 2020 i den europæiske kalender. I faderens, søndens og helgenens navn en Gud armen. Priset være navnet på treenigheden af Abraham. Priset være navnet på min jomfruen Maria. Priset være navnet på ærkeengle. Må navnene på vores markerede fædre og mødre blive hædret. Lovet være til navnene på vores hellige fædre, martyrer, mødre, fædre og ammen. Etiopien er et land, hvor treenighedens herlighed afsløres og roses. Etiopien er jomfruen Marias arv. Etiopien er verdens lys. Etiopien er verdens hersker. Til alle Adams efterkommere. 9. besked fra etiopisk verdens lys regering. I faderens, søndens og helgenens navn en Gud armen. Hvordan er du Guds familie, dem, der samledes under Etiopiens verdens lys, flittig rådgivning, holikopforeninger, og de, der omvender sig ved at forstå og tro på til sine budskaber, og de, der har omvendt sig og holdt jer for snavs af denne verden, både registreret og uregistreret den ærlige, den blide, den almægtige Gud bliver rost for at lade os nå denne sæson. Til alle Adams efterkommere. Læs denne 9. besked til hele menneskeheden med respekt. Måske selv i slutningen af tiden vil Gud give dig et hjerte, hvem kender undtagen ham? Har en god forståelse. Salmerne 97 siger. Herren regerer, lad jorden glæde sig, lad øens mangfoldighed være glad for det. Skyer og mørke er omkring ham, retfærdighed er dem af hans tronsbolig. En ild går foran ham og brænder sine fjender rundt omkring. Hans lyn oplyste verdenen, jorden så skælvede. Bjergene smeltede som voks for herrens nærhed for hele jordens herrer. Himlene forkynder hans retfærdighed, og hele folket ser hans herlighed. Forvirret er alle de, der tjener udskårne billeder, der praler sig af et uls, tilbed ham, alle og guder. Sion hørte og var glad, og Judas støtter glæde sig over dine domme, herre. Ti du, herre, er høj over hele jorden, du er ophøjet langt over alle guder. I, som elsker Herren, hader ondt, han bevarer sine helliges sjæle, han redder dem fra de ugudeliges hånd. Lys os for de retfærdige og lys for de oprigtige i hjertet. Bred jer retfærdige Herren tak til minder om hans hellighed. Salme 94, fra 1-16 siger. Herre Gud, til hvem hævnen hører, o Gud, som hævnen hører til, viser dig selv. Løft dig selv, du dommer over jorden, giv de stolte løn. Herre, hvor længe skal de onde, hvor længe skal de onde sejre? Hvor længe skal de udtale og tale hårde ting? Og alle arbejdernes uretfærdighed kan prale af sig selv. De bryder dit folk i stykker, OLORD, og plager din arv. De dræber enken og strangeren og myrder den farløse. Alligevel siger de, Herren skal ikke se, og heller ikke hele Jakobs Gud ser på det. Forstå, I brutale blandt folket, og I tober, hvornår vil I være klog? Den, der plantede øret, skal han ikke høre? Den, der har foretaget øjet, skal han ikke se? Den, som tugter hedningerne, skal han ikke rette den, som lærer mennesket kundskab, skal han ikke vide det? Herren kender menneskets tanke, at det er forfængelighed. Særlig er den mand, som du tugter, herre, og lærer ham ud af din lov, at du kan give ham hvile fra modgangsdage, indtil groben graves for djævne. Til Herren vil ikke fordrive sit folk og ikke forlade sin arv. Men dommen skal vende tilbage til retfærdighed, og alle de oprigtige hjerte skal følge den. Hvem vil rejse sig for mig mod de onde? Eller vil du stå op for mig mod de uretfærdige? Højere end førselstegn. Salmerne 79 siger. O Gud, hedningerne er kommet i din arv. Dit hellige tempel har de besmittet. De har lagt Jerusalem på dynger. De døde kroppe af dine tjenere har de givet for at være mad til himlens høns. Din hellige kød til jordens dyr. Deres blod har de udgydt som vand rundt omkring Jerusalem. En idé der var ingen til at begrave dem. Vildbladen skændsler over for vores naboer. En hund og hund mod dem, der er om os. Hvor længe? Herre, vil du være vred for evigt? Skal din jalousi brænde ild? Hæld din vred ud over hertningene, som ikke kendte dig, og over de kongeriger, der ikke har påkaldt dit navn. Så de fortærede Jakob og ødelagde hans bolig. Husk ikke mod os tidligere gudelighed, lad din ømme barmhjertighed hurtigt forhindre os, for vi er nedbragt meget. Hjælp os, vor frelsesgud, til dit navns ære, og red os og rens vores synder for dit navns skyld. Hvorfor skulle hedningerne sige, hvor er deres Gud? Lad ham blive kendt blandt hedningerne, for vore øjne vil hævn for dine tjeneres blod, som udgydes. Lad fangens suk komme foran dig, i henhold til din magt storhed skal du bevare slanger, der er udpeget til at dø, og gengæld vores naboer syvfoldigt i deres bryst deres vanære, hvormed de har vanæret dig, herre. Så vil dit folk og fårene fra din græs vil takke dig for evigt, vi vil forkynde din ros i alle generationer. Som du har hørt i ovenstående tre ord fra den almægtige Gud, alle ordene fortæller os, at Gud vil tilvejebringe retfærdighed for sit folk, og at han ikke vil tolerere dommens råb for sit folk. Bemærk, Gud er sandhed, og derfor er retfærdighed af dom grundlaget for hans trone. Overhovedet ikke, Guds fundament er retfærdigdom. I går foran ham, ja. Den almægtige Gud, det er en fortærende ild. Alle dem, der er imod treenigheden, vil blive fortæret af ild.
Lynet giver verden lysstyrke, og de vil se det næste handling skinne som solen. Hvem argumenterer for Guds sandhed? Ja, meget få vil diskutere sandheden om den almægtige Gud. Etiopien var lyset fra verdensbudskabet primært at formidle sandheden. Dette har foregået i 15 år. Med den almægtige Guds ord ovenfor, bemærk betydningen af hvert ord. Hvad betyder det for de indgik i din arv? Du ser dette tydeligt. I dag bør du ikke betvivle, at Etiopien bliver invaderet af djævelens globale krigere. Hvis dagsordenen forfølger vores ledere i dag. Ja. De er eksekutører af djævelens globale kampagne. British Intelligence ANSY, US Intelligence ANSY, de forenede arabiske emirater, Saudi Efterretningsbyrået, hvorfor hælder de deres penge? Hvorfor går deres spioner om morgenen og om natten? Faktisk har du set så mange trosretninger i Etiopien blive massakreret og forvist. Den racistiske tyran styrkede spredt, chikanerede og forfulgte Etiopien i 29 år. Den nuværende regering, der kom ud af hans skød, det er en slange, der har ændret sit udseende. Det er godt illustreret i besked 8. Regeringen intensiverer TPLF's koordinerede kampagne for at ødelægge vores kirke. Hans fars TPLF, han har ødelagt vores kirke, klostre og lefader på mange måder. Dagens regering har ændret ansigt med det nye og er i trold med British og amerikanske planer. Denne er Birmans regering, kirken er kollapset siden Max overtagelsen, han blev brændt. Alle dets medlemmer fører krig og folkedrab mod Amhara-samfundet, som har taget denne tro til sig, ikke kun med hensyn til planlægning og strategi, men også i lyset af åben antisemitisme. Dette regime blev grundlagt af romerfolket. Ikke alle romerfolk, men de fleste af de østlige og vestlige dele af Romo. Det er baseret på kætteri og islam. På 2,5 år har det fortæret et stort antal mennesker. Han har forberedt sig og stræbt efter at gøre dette i lang tid. Selvom det er et ønske. Ikke desto mindre er ødelagt han Guds arv. Vi har set dette med ordene fra den almægtige Gud, som han viste os ved at brænde og ødelægge kirken. Derfor opfordrer jeg alle læsere til at forstå, at dommen er meget vanskelig. Det er denne grund, at jeg har placeret den almægtige Guds ord på hoveddøren, inden jeg kom ind i hovedbudskabet. Det rene feje, der er kommet ned, er hidtil uset i menneskets historie. Det beviser, hvor kraftig og ustoppelig Guds vrede er. Efter denne introduktion finder du Johannes åbenbaring kapitel 16, 18, 19, når ordet udtrykkes det repræsenterer strømmen af vrede. Det viser også sin vægt. Jeg opfordrer dig til at forstå, at målet er at opfylde ordene fra den almægtige Gud, der er nævnt i Johannes åbenbaring 20. Beskedens grundlæggende indhold og formål. Beskeden kommer ud, som i tidligere breve transmitteres den ikke kun af den almægtige Guds lave, snarere beviser det tydeligt, at det er en besked fra den etiopiske verdensløsre regering. Det bekræfter meddelelsens alvor dens opfyldelse i trinighedens mægtige vilje. Beskeden rører ved mange ting. Det viser sandheden og dommen, håndhævelsen. Den beskriver gårdsdagens oprigtige dom over treenigheden og hvad der er gjort og vil blive gjort i processen. Den beskriver også den udrensning og handling, der aldrig har været set i menneskets historie. Det sværeste af alt, den indeholder stærke håndhævelsesbeslutninger. Det er en tid med hidtil og uset uro. Semikolons strenge kommandoer er uafgørende. Det er en åbenbaring af ting, der endnu ikke er afsløret, og som er blevet holdt hemmelige. Kontrovers mellem troende og ikke troende, de ved virkningerne af såvel den onde og djævelens tjenere klart identificeres. Ved guddommelig autoritet fra treenigheden, det er den direkte kommando, styre og befaling fra den almægtige Guds laver og tjenere. Det er en besked med presserende og magtfulde kommandoer. Det er meget vigtigt, at alle Adams efterkommere læser den og lytter til den. Alle Adams efterkommere, uanset hvor de bor, vil blive bedømt af treenigheden. Så lyt. Den gamle slange, dragen, den falske profet, regeringer, organisationer, religiøse institutioner, moderne politiske spillere, rige mennesker, der alle har tilbedt djævlen, uanset om de har modtaget hans mærke eller ej, og som har solgt deres sjæle for deres køds skyld, vil blive inkluderet i den retfærdige dom. Uanset om de hører det eller ej, er vores mission at udtrykke det. At give dårlige nyheder til en dårlig person, for den der er velsignet, er det kun for at udtrykke den gode nyhed. Til denne dag, mindst 7 beskeder blev sendt til alle Adams efterkommere. Siden 2011 i den etiopiske kalender, på hovedsageligt på Telegram Channel, en kanal avanceret af vores søn Pio kaldet Revelation of John 20, på denne side forsøger verdens etiopiske lys konstant at nå alle Adams efterkommere med budskaber, udsagn, lære, råd og kommandoer. Det er blevet oversat til forskellige sprog i Guds familie ved fuld støtte fra vores frelser Jesus Kristus og jomfruen Maria, og det er gjort tilgængeligt for hele menneskeheden. I henhold til budskabet og beslutningen fra den almægtige Gud skulle vi ikke have set engang dit mærke i dag. Men vi følte rasende, at du stadig er i livet med din arrogance, dine tidligere forbrydelser og frafald, din homoseksualitet og utroskab, din arrogante og uhemmede syndighed i verdenshistorien. Vi havde ondt af vores Gud, treenigheden Abraham og jomfruen Maria tålmodighed, vi har argumenteret, men vi er mennesker, og vores tålmodighed er lig med mennesker.
men tålmodigheden fra Herren, vores frelser, går ud over forståelsen. Derfor er du stadig her. Men nu er der ikke mere tid for dig at bruge tålmodigheden fra den almægtige Gud og jomfruen. Det kan ikke eksistere. Denne meddelelse er kun beregnet til at annoncere din bedrift. Den dag i dag er tålmodighed betalt en pris, der aldrig må betales. Fordi koppen er fuld, vil du deltage i din sidste dødsfest. Det er godt for alle Adams efterkommere at læse og lytte til det. Fordi både hans liv og hans forvæg blev annonceret, det hjælper også med at forstå retfærdighedsbalancen. Læs omhyggeligt. Der er også en kort beskrivelse af de valgte Guds tjenere og jomfruen Maria. Dette er i overensstemmelse med trinighedens guddommelige befaling efter 15 år. For den der vinder op til opstandelsen, tillykke. For at forgæve sig folket i denne verden, rig på synd, trofast mod djævlen, onde generationer, det er nyheden om deres død og ødelæggelse. At æste. Det er overstået. Kør ud. Siger dette, et savn har hørt, stærkt torden, kom ud fra trinighedens trone, skaberen af al skabelse, ud af himlen. Ja, lad mig fortælle dig igen og igen, din endelige ordre er kommet. Lyt til Adams efterkommere. Lyt. Din mægtige ødelæggelse har været med mig i slutningen af tiden, og han er kommet for at ødelægge dig og få dig til at tænke om døden. Den almægtige Guds ord fortæller os. Og jeg hørte en stor stemme ud af templet sige til de syv engle, gå hen og hæld hætteglas inde med Guds vrede ud på jorden. Og den første gik ud og hældte sit hætteglas ud på jorden, og der kom et støjende alvorligt ånd over de mænd, der havde dyrs mærke, og over dem, der tilbad hans billede. Kunne man, når dette sker, frafald, katolicisme, islam, sintoisme, buddhisme, hinduisme, sejlvelse, vågen skæbne osv. Alle, der tilbyder Gud og tilbyder dyret, vil blive slået af enhver uden for den etiopisk ortodokse kirke. Såret er så stærkt, at det ikke kan heles. Og den anden engel hældte sit hætteglas ud over havet, og det blev som at dø et menneskes blod, og enhver levende sjæl døde i havet. Kom og bemærk. Hvis dette udbrud ødelægger alt havliv, vil alle fisk, der udgør 50% af menneskelig mad, blive ødelagt. Og det bliver til en dårlig lugt, og hele havet bliver en kilde til dårlige sygdomme. Og den tredje engel udgød sit hætteglas over floderne og vandgilderne, og det blev blod. Og jeg hørte vandets engel sige, du er retfærdig, herre, som er og skal være, fordi du har dømt sådan. Til de har udgydt de helliges og profeters blod, og du har givet dem blod at drikke, for de er værdige. Og jeg hørte en anden ud af alderet sige, alligevel, herre, den almægtige, sand og retfærdige i dine domme. Kom her, når vi forstår implikationen af dette, hvis floderne og kilderne på jorden var blod, ville det være som Egypten at dø af tørst. Hvis alle mennesker mister vand, varer det ikke en uge. Havet drikker ikke, fordi det er salt. Og den fjerde engel udgød sit hætteglas på solen, og magt blev givet ham til at brænde mennesker med ild. Og mænd blev brændt af stor varme og bespottede Guds navn, som har magt over disse plager, og de omvender sig ikke for at give ham herre. Kommer derfor, over alle sårene og tørsten efter vand, vil den brændende og brændende ild falde på alle dyrene, når han søger døden og døden gemmer sig, med det begyndte han at fornærme Gud. Ligesom hans far, djævlen. Og den femte engel udgød sit hætteglas på dyrets sæde, og hans rige var fuld af mørke, og de gnavede deres tunger for smerte, og lastede himlens Gud på grund af deres smerte og deres sår og angrede ikke på deres gerninger. Kommer denne handling er kommet foran jer, en brændende og stikkende sår, en brændende fornemmelse, en brændende ild, en tændeskæren, ustoppelig død, dette er, hvad der vil ske med dig. Og den sjette engel hældte sit hætteglas ud over den store flod Eufrat, og vandet derpå blev tørret op, så vejen for kongerne i øst kunne være beredt. Og jeg så tre urne ånder som fryer komme ud af dragens mund og ud af tyrs mund og ud af den falske profet. For de djævelens ånder, der udfører mirakler, som går ud til jordens og hele verdens konger for at samle dem til kampen på den store og almægtige store dag. Se, jeg kommer som en tyv. Sælge den, der holder øje med og holder sine klæder, for at han ikke går nøgen, og de ser hans skam. Og han samlede dem sammen til et sted kaldet på hebraisk Armageddon. Kommer dette er hvad der venter dig, det vil være en krig, der ved dækker hele verden, som vil overtage det meste af verdens befolkning. Og den syvende engel udgød sit hætteglas i luften, og der kom en stor stemme fra himlens tempel fra tronen og sagde, det er sket. Og der kom stemmer og torden og lyn, og der var et stort jordskæl, sådan som det ikke var siden mennesker var på jorden, et så kraftigt jordskæl og så stort. Og den store by blev opdelt i tre dele, og nationernes byer faldt, og det store Babylon kom til minde for Gud for at give hende koppen af vinen af hans vrede. Og hver ø flygtede væk, og bjergene blev ikke fundet. Og der kom et stort havl ud af himlen på mennesker, hver sten omkring et talent, og mennesker bespottede Gud på grund af havlens pest, ti deres pest var meget stor. Vi har set ordene i Johannes åbenbaring, kapitel 16. Som du måske har hørt fra den højeste, var apostelen Johannes, som var elsket og ad af vores herre og frelser, en fast vision fra den almægtige Gud på øen Patmos. Som jeg forklarede dig tidligere i vores lektie, den almægtige Gud gør altid noget uden at fortælle at hans elskede tjenere, hvad han agter at gøre. Som et resultat forsikrede han sin elskede apostel Johannes om fremtiden for alle ting i verden.
Her er Herren vor frelser, der bekræfter ordet, ledsaget af en ærkeengel for at gennemføre ordet. Hør, alle efterkommere af Adam, for koppen er fuld. Abrahams treenighed, som du foragtede, afviste og kæmpede for, er kommet til at inkludere dig i hans dom. Lyt til mig, mine folk. Alt, hvad du har set indtil videre, det var en rådgivende straf. Måske var der et forsøg på at få dig tilbage. Det kunne det ikke være. Du gik fra dårligt til værre. På grund af din stolthed og frafald var alt vores forsøg på at finde en måde at flygte fra dig forgæves på. Du skubbede det med din destruktive kraft. Du gav ikke engang en lille pris for Mercys udstrakte hånd. Du angrede ikke i den alder, du fik, men du stolede på den gamle slange og gjorde den falske profet til din Gud. Du glædede dig over dit forræderi. Du har trampet på tælort og frelses Jesu Kristi tålmodighed med din arrogance frafald. Hvis du ikke bliver foruroliget over uro og hungersnød, sygdom og krig, folkedrab og folkedrab, race og religiøse krige, naturkatastrofer, jordskæld og skaberen, når du foragter alt den patriarkalske straf og siger, at du ikke ved det din guddommelighed overhovedet, du er en fjende af Gud. Hvad vil der ske, hvis du tilbeder djævlen? Hvad kan man forvente? Du har fået meget tid, men du har brugt den til at tilbede djævlen. Du har bragt den almægtige Guds uigenkaldelige vrede med det værste frafald. Her er stemmen til din opfyldelse fra den almægtige Guds trone. Det er overstået. De syv engle skyndte sig til jorden for at hælde vreden i spæret. Hvor kan du så gemme dig? Vi råbte efter dig, så du ikke skulle falde fra denne ovn og uddøde med din race. Det kunne det ikke være. Jeg, den forgæves, den pålidelige tjener af treenigheden, jeg afsluttede at fortælle dig alt i 15 år. Jeg ville ikke klippe prøven af dig igen, men fordi det var en stærk kommando fra treenigheden. Om min faders kærlighed til hans faders befalinger, af hensyn til min mors jomfruen Maria, jeg fortæller dig dine dårlige sorg og nyheder hvad. Hør, for den er færdig. Lyt. Du har kun tid til at lytte og sige farvel. Du har ikke mere tid. Det er overstået. Hvem er dyrets tilbedere? Du skal vide dette tydeligt. Langt størstedelen af kristne har svært ved at forstå det profetiske ord åbenbaring. Dette er fordi vi ikke beder den almægtige Gud om at læse synens betydning under vejledning af Helligånden. Mange såkaldte moderne forskere er drevet af deres djævelske briller og fortolker det som en ond idé. Her i vores land, for at driste frygtfyrens fry fremlagde de en bog, der er tungt for folks sind. De gjorde dette, det var meningen at modsige, hvad der blev anført i 2004 i Etiopiens kalender Etiopien verdens lys besked nummer 5. Fordi jeg ved præcis, hvad disse forfattere er, vi vil se resultaterne, da deres vurdering er blevet fulgt. Lad os vende tilbage til vores hovedpunkt, hvem er dyrets tilbedere af dem, der modtager mærket? Hvad vi beskriver i første række af kættere, dernæst deres mor, katolsk, efter dette er islam den vigtigste, religioner som Asien, Kina, Thailand, Korea, Vietnam, Kambodja, Mongoliet og andre dele af verden, såsom shinto-buddhisme, buddhisme, indien, hinduisme, sikhisme, udgør omkring 90% af verdens befolkning. Bortset fra disse, der er dem, der tilbeder sig forskellige guder, og der er dem, der er ateistiske. Hvem genkender ikke et dyrs mærke og tilbeder det ikke? Ja, det er klart. Ægte ortodokse tilhørhed troende, de, der tilbeder treenigheden i sandhed og ånd, blev døbt på 40 dage og modtaget treenighedens herlighed, dem, der ikke praktiserer hedenskab i deres tro, de, der opretholder deres tro, som vandrer i herlighed foran den almægtige Gud og jomfruen Maria. Disse er de eneste, der ikke tilbad dyret og ikke tog mærket. Det er en kendsgerning. Hvem skal så blive frelst? Hvem vil overleve opstandelsen? Jeg gentager, han vil overtræde hvem der ikke tilbeder dyret og ikke sætter sit præg og tilbeder det. Lad os vide, at tilbedelse er rigdom, viden og magt ikke er hendes form for tilbedelse af dyret. Bemærk, i dag på nuværende tidspunkt, hvem er udyrets hovedrepræsentanter eller kommandostationer? Lad os nævne dem i deres land. UK, USA, Kina, Frankrig, Tyskland, Israel, Saudi-Arabien, Tyrkiet, Iran, Korea, Australien, Brasilien, Indien, Spanien, Canada, Sydafrika, Japan, Italien osv. Disse og andre mindre lande, de tjener djævlen som en kommandoimplementator og en facilitator. Babylon, Amerika, er indbegrebet af dyret, hun er baseret på de fattiges tårer og blod. Det er velkendt, at Storbritannien koloniserede halvdelen af verden, og da de udførte denne ekspansion, massakrerede de sine indbyggere og har millioner af uskyldigt blod i deres hænder. De britiske, franske, portugisiske, spanske, italienske og tyske ingeniører er de vigtigste ingeniører for blodsudgydelsen på denne jord. I Asien, Rusland og Korea, Japan, Korea og andre var medvirkende til udførelsen af udyret. I dag, de har opdateret deres tilbedelse og er på samme vej. Der er ingen regering eller folk, der ikke tilbeder dyret og ikke bærer det spredt. Startende fra landets herskere, de store og de små lande, alle herskerne og deres utroskab tilbeder dyret og bærer mærket. Ved siden af kættere og katolikker, der tilbeder dyret og har mærket, er følgende. Islam,
Denne tro er en myte fuldt falsk tro taget fra den gamle slange djævelens bog, Mørkets Bog. Denne tro har ødelagt alle i mere end 1400 år og har taget dem ud af livsstilen. Det er troen, der har udgydt de sande profeters og de retfærdiges blod, til overhed og ortodokse tro. Denne tro har intet at gøre med virkeligheden, den er fuld af myter og lignelser. Det stammer fra det, vi nu kalder Saudi-Arabien. I dag er mere end 1 milliard muslimer i hovedstaden Mekka og hilser djævelens fri. De bøjer sig. Som et resultat tilbad de dyret og modtog mærket. Der er et ordsprog eller en profeti blandt muslimer, især omkring Mekka, hvor muslimer bor. Det er som følger, der vil rejse en skaldet konge i fremtiden i Etiopien. Denne mand ved at ødelægge islam såvel som dens hovedstad, Mekka, kun et par mennesker vil overleve, de tror, at resten vil gå tabt. Denne erklæring er velkendt for ældre muslimer. Ung islam lægger ikke særlig vægt på den, men det er sandt. Der kan være nogle blide mennesker, som Gud elsker i alle tider, og for den ene blide islam person må Gud have åbenbaret for ham. Ikke desto mindre vil de helt sikkert omkomme, fordi islam har udgivet så meget blod. De bliver faret væk. Kongen, der vil regere i Etiopien, er kejser Theodros. Forstå det. Tag imen er op, han er ankommet til deres dør. Han ved at ødelægge dem. Tillid og elsket af den almægtige Gud, med fuld af den almægtige Guds kraft, kan ingen jordisk magt modstå det. Trofast trinhedstyr. Af denne sandhed er det blevet afsløret i Etiopien lyset fra verdens budskaber i 15 år. Denne verden og dens indbyggere vil aldrig acceptere den, for denne generation er det samme som at drikke af låget som at modtage sandheden. Accepter ikke det, du vil modtage det, mens du dør. Etiopien verdens lys beskeder har cirkuleret for alle Adams efterkommere i 15 år, hvad skal jeg gøre for den generation, der har lukket øret for budskabet? Islam er et af djævelens redskaber, kendt for sin arrogance, frafald og ødelæggelse. Når de rådes, lytter de ikke. De er fulde af had og foragt. De betragter ikke som mennesker de, der ikke er islam. De fik den største mulighed for at omvende sig, men de brugte den ikke. Derfor, ifølge denne besked, vil koppen de modtage bestemt til at være som kættere. Lad denne dårlige nyhed nåde dig. Ingen chance mere, du begravede den med din egen stolthed. Der er ingen del af verden, der er uden islam, der er over hele verden. De tæller mere end 500 milliarder. Som jeg nævnte ovenfor, er alle de 7 englers plager også for muslimerne, fordi de tilbad og accepterer den tidligere slanges, slangens og den falske profets varemærke. Tro på Kina og lignende overbevisninger, taoisme, konfucianisme, buddhisme, sintoisme benægter treenigheden fuldstændigt. De tilbeder afguder, filosofier og drager. Dette er de overbevisninger, der tydeligst viser, at de, der tilbyder den gamle slange, dragen, den falske profet holdt mærket. De fejrer også deres år ved at navngive det, året for hinden, året for den ret, det år op til dragon, året for monkey, og det år op til dragon. Denne tro går ud over Kina og var kommet ind i Vietnam, Thailand, Nepal, Kambodja, Korea og Japan. De har udgydt uskyldiges blod i deres land i lang tid for at etablere sig. Derfor er de inkluderet i den almægtige Guds retfærdighed. De skal destrueres og udslettes. De har en befolkning på 1,8 milliarder. Indien, hinduismen er den vigtigste religion i Indien og dækker 80% af den indiske befolkning, 14% af islamiske. Overlevende af dette, hun har sikhisme og mange andre fragmenterede hedenske religioner. Der var trofaste tilhængere af den ortodokse kirke i dette land. De findes næsten ikke i dag. Denne tro på djævelens søn har ødelagt teorihed. Indien har løst en masse af uskyldigt blod. Det er et land med 3 milliarder mennesker. De bøjede sig åbent ned for utyret og står stadig på denne måde. De vil alle farve væk og ødelagt. De typer overbevisninger, vi har nævnt ovenfor, når vi viser dem i tal. Kætteri, protestanter, katolicisme og andre kristne overbevisninger, 2 milliarder. Sintoisme, buddhisme, taoisme, konfucianisme, i alt omkring 2 milliarder. Hinduisme, sikhisme og andre, 1,3 mere. Ortodokse troende, kun ved navn, næsten 0,5 milliard. Teorihed og ortodokse troende, de når 100 millioner. Ateistiske, vantro, traditionelle tilbedere, det anslås, at 1 milliard. I alt, der er omkring 7,5 milliarder mennesker uden for ortodokse teorihed. Så alle uden for ortodokse teorihed, de tilbad, tog mærket og tjente penge på dyret, den gamle slange, den gamle drage, den falske profet. I denne samling, fordi de ikke omvender sig, vil alle de plager, der er beskrevet i Åbenbaringens kapitel 16, falde på dem, de vil blive fejet væk fra jorden i trinighedens store vrede. I alt er der omkring 205 lande i verden. De er alle baseret på den tro, vi har nævnt ovenfor. I henhold til den afslørede og målrettede dom, stående i deres bestemt bestemmelsessted, i henhold til trinighedens dom og befaling vil de snart blive udslettet af guddommen i vrede. Hvad fortæller Johannes Åbenbaring kapitel 1? Ordet fra den almægtige Gud siger, og efter disse ting så jeg en anden engel komme ned fra himlen med stor kraft, og jorden blev oplyst med hans herlighed.
og han råbte kraftigt med en stærk stemme og sagde, den store Babylon er faldet og er blevet djævelens bolig og et fast greb for enhver dårlig ånd og et bur for enhver uren og hadfuld fugl. Til alle nationer har drukket af vinen fra hendes utugtens vrede, og jordens konger har begået utugt med hende, og jordens købmand bliver rig på grund af dens mange delikatesser. Anførselstegn. Kender ingen Amerika? Ingen. Alle kender hende. Babyen til mælkeflaskeholder kender hende også. Er der nogen, som Amerika ikke har gjort? Er der nogen, der gjorde ikke blive homoseksuel på grund af USA? Er der nogen, der ikke har bestilt af USA? Er der nogen, der tør adlyde Amerika? Er der et land eller en organisation, som Amerika ikke bestiller? Vi har set og hørt alt hendes oprør. Der er gået 15 år siden hendes dom blev afsagt. Er ikke britterne, franskmændene, kineserne, iranerne, tyrkerne, saudierne, der er lige hende, Guds fjender, der er djævelens førende trofaste tjenere? Ja, det er de. Åbenbaring af John kapitel 19, og almægtige Gud også fortæller os dette. Og efter disse ting hørte jeg en stor stemme fra mange mennesker i himlen, der sagde, Alleluja, frelse og ære og ære og kraft til Herren vor Gud, for sand og retfærdig i hans domme. For han har dømt den store hore, som ødelagde jorden med sin utugt og hævnede sine tjener og slod ved hendes hånd. Og igen sagde de, Alleluja. Og hendes røg steg op for evigt og altid. Og de 24 ældste og de fire dyr faldt ned og tilbad Gud, der sad på tronen, og sagde, Om. Alleluja. Og der kom en stemme ud af tronen, som sagde, Pris vores Gud, alle hans tjenere og I, der frygter ham, både små og store. Og jeg hørte som det var stemmen fra en stor skare og som lyden fra mange farvande og som lyden af kraftige torden, som sagde, Alleluja. For Herren, den almægtige, hersker. Lad os glæde os og glæde os og give ham ære, for lammets ægteskab er kommet, og hans hustru er gjort sig klar. Og hende blev givet, at hun skulle være klædt i fint linned, rent og hvidt, for det fine linned er de helliges retfærdighed. Og han sagde til mig, skriv, salige er de, der er kaldet til lammets bryllupsmad. Og han sagde til mig, dette er Guds sande ord. Johannes åbenbaring kapitel 19, fra 1-9. Min familie, Guds familie. Ja, Guds familie. Etiopiske ørkenlandet families. Og alle jer, der har haft lejlighed til at høre denne besked de foregående syv meddelelser, må Gud give dig et sind til at forstå denne store hemmelighed om Guds sandhed. Du kan aldrig vide, medmindre Gud oplyser dit sind. For der er ikke en efterkommer af Adam, som ikke blev bedraget af den gamle slange, den gamle falske profet, nogen for jer, elskede og udvalgte af Gud, dem, der udholdt den store trængsel, du har brug for at blive trøstet. Fordi i dag bliver din dag. Dit lys vil skinne, din træthed skal ses, dine byrder skal løftes, og vores frelser Jesus skal belønne dig. Så rus til Gud. I onde, tilbladere af den gamle slange, trofaste tilbladere af den falske profet og tilbladere af dragen, sig, vil jer. Hvor skal du flygte? Dagen vil ikke gå. Minuttet vil ikke være langt. Du vil ikke flygte. Amerika. England. Frankrig. Kina. Rusland. Indien. Israel. Pakistan. Nordkorea. Iran. Nukleareere. Djævelens kammer. Du har udøst alt det fattiges blod som en strøm af vand, og du er klar til at udgyde endnu et stort blod. Du vil ikke flygte, du, der har kastet skyldig blod for den tidligere slange, som har foragtet din skaber, som ikke er angret. Al jer, inklusive jeres egne medskyldige regeringer, plager vil falde på dig, indtil du bliver ødelagt fra jorden. Babylons dom var afsløret i den første besked af en besked for 15 år siden. Det vil ske i dag. Det her er sandheden. Ordene fra den almægtige Gud, der er beskrevet i Johannes åbenbaring, kapitel 16, 18 og 19, er Guds vilje og handlinger, der skal implementeres. Hvem kaldes i Israel af deres kød? Hvad det betyder? Hvorfor kaldes de? Hvis vi ikke kan forstå dette, vi kan ikke forstå Guds vilje og, hvordan ideen opfyldes, og hvorfor. De, der kaldes i Israel af deres kød, er det land, vi ser i dag. I sin tidligere historie har Gud lært hele menneskeheden, at vi ikke skal tilbede andre guder ud over ham, at vi skal frygte ham og tilbede ham. Det er et land, hvor folket blev plantet til dette formål af den almægtige Gud. Skjulte historier fortæller os, at de var et folk, som Gud plantede før Israels skabelse, med loven skrevet på deres hjerte og i deres sind, havde disse mennesker levet og tilbedt ham den almægtige Gud. Der var også et stort land, der styrede over jorden. Som anført i besked 8, der var ikke mindre end 150 kongeriger i verden, de stolede på og tilbad i Gud, der kaldte ham eller udvidede deres imperium. Det var de mest herlige gjorde af alle verdens kongeriger. De Etiopier. For eksempel var kejser Senigalma kejser i 4540 Kristus. Kejser Senigalma erobrede hele Afrika, inklusive Fjernøsten, Asien og en del af Europa. Han havde regeret over ikke mindre end 150 kongeriger. Som beskrevet i den foregående besked 8, side 25-26, på det tidspunkt åbenbarede den almægtige Gud meget lidt for dem. Med det lille lysglimt blev vores forfædre forbløffet. Og de overarbejdede og kæmpede for at finde Gud.
De så ikke Gud, og Gud har ikke at afsløre hemmeligheden til dem, men de elskede ham af hans meget lidt åbenbaring, de troede og stolede på ham, de stolede på ham i frygt og kærlighed, de fastholdt retfærdighed og god regeringsførelse, i alt dette elskede og respekterede den almægtige Gud dem. Kejser Senik Alma havde været ved magten i over 400 år. Hans søn, kejser Audilas, udvidede sit imperium med Guds vilje mere end sin far, og han respekterede og elskede den almægtige Gud, som han kaldte El. Han blev far til verden og regerede 450 år. Når alt dette er gjort, der var intet land kaldet Israel. På tidspunktet for Israels oprettelse var der en tid, hvor menneskeheden blev forvandlet fra en lov sendet til en skriftlig lov. Da Moses blev befalet at befri Israels folk fra slaveri i Egypten, var det til minde om Guds løfte til deres forfader Abraham. Gud siger tydeligt sin befaling til gavn for menneskeheden og i overensstemmelse med menneskers evne til at modtage og bære hans herlighed. Han valgte Israel til en stor herre. Som du tydeligt kan se af deres historie, kaldte han på mirakuløs vis og israelitterne til mit folk og befalede farao at frigive mit folk og tjene for mig. Farao, der nægtede at adlyde, påførte imidlertid sit folk en frygtelig pest, druknede den i havet og befri israelitterne med magt. Israelitterne var meget stædige, lige fra starten var det kun deres børn, der var i stand til at nå det lovede sted, fordi de havde afvist Gud, tilbad afguder og red ham gennem hele deres rejse. Men de faldt i ørkenen og forblev. Mit folk. Når du tænker på israelitterne, ser du, at hele det gamle testamente, fra Bibelen, fra 1. Mosebog til evangeliet, er fyldt med op- og nedture i Israels folks liv. I dette liv, ikke så langt som Gud elsker, de tilbragte den største tids test, våde, benægtede og lavede afguder. Selvom den almægtige Gud rejste de mest elskede og trofaste profeter, brugte de dem ikke. De blev brugt af nationer bedre end dem. Vi må forstå, at ordet en profet ikke ære i sit eget land kommer fra disse perverse israelitter. Gud beklagede, at han havde kaldt dem et folk, og han kaldte Moses på Sinai-bjerget og udtrykte sin vrede over deres ulydighed, da han gav ham de 10 bud. Skønt Moses blev der i 40 dage, men da Moses ikke viste sig for israelitterne i 40 dage, benægtede israelitterne det hurtigt. De lavede afguder og tilbad dem, de begærede Egypten. Det var på dette tidspunkt, at Gud sagde til Moses, og Herren sagde til Moses, jeg har set dette folk, og se, det er et stivhalset folk. Lad mig nu være i fred, så min vrede kan blive varm mod dem, så jeg kan fortære dem, og jeg vil gøre dig til et stort folk. Anførselstegn. Til Moses var medfølgende, sagde han til Gud, hvorfor skulle egypterne tale og sige, for ulykke førte han dem ud for at dræbe dem i bjergene og fortære dem fra jordens overflade. Vend dig fra din hårde vrede og omvende dig fra dette onde mod dit folk. Den almægtige Gud er blevet tækket. Det forsikrer os om, at Israels folk jo ikke stolede på den almægtige Gud, de havde kun tænkt på deres kød. Befolkningen i Midian var asubier på det tidspunkt ifølge Guds ord. Før det var de elskede i mange år. Historien har vist, at de i tusinder af år har elsket og stolet på Gud af hele deres hjerte, da de virkelig har søgt ham af hele deres hjerte og sjæl. Gud elsker stadig det etiopiske folk, især dem der er stærke i den ortodokse tro. Fordi du var elsket af dine fædre for din tro, svor han og lovede at give dig dine fædres herlighed med mange velsignelser og kærlighed i dag. Jeg har fortalt dig denne sandhed i 7 på hinanden følgende meddelelser for 15 år siden, som jeg blev befalet. Hvorfor kaldes de Israel af deres kød? Hvorfor troede de ikke på opstandelsen? Svaret er nært. På barmhjertighedens tid, på den elskede tid, den Herre og frelser Jesus Kristus kom til sit folk i Israel, når han kom for at frelse menneskeheden fra trældom og djævlen, som han havde lånet. De modtog ham ikke. De ventede på, at hele verden skulle vælges af hans militærstyrke. Den, der blev født i en stald, var ikke en mand for dem. De overgav ham for at blive dræbt. De korsfæstede ham og dræbte ham. De troede ikke på ham, selvom han havde erobret døden. De forfulgte og dræbte hans disciple. Fordi deres beregning var efter deres kød, så de blev kaldt af Israel af kød. Deres værdighed og kærlighed fra Gud vandrede til Etiopien. Sions ark flyttede til Etiopien, fordi Israels herlighed gik til de trofaste Asubier. Israel af kød er stadig forenet med Babylon, Amerika, og den gamle slange, den gamle drag, og den falske profet tilbeder af dem, du tydeligt ser frafald i dag. Det er disse, der kaldes Israel af kød. Hvorfor kaldes Asubier og Israel af sjæl? Som vi har set ovenfor, Asubier var blevet elsket af den almægtige Gud for deres tro før den skrevne lov blev skrevet. Gud gav dem de mest herlige kongeriger på jorden, og de levede i herre. De har tillid til ham i tusinder af år. De accepterede evangeliet med kærlighed og troede det på hans ord uden at se det. Selv i dag i lidelsens år bekræfter de det gamle testamente fra det nye testamente og holder fast ved den forenede tro på Gud. I denne tid af barmhjertighed, i 700 år har den gamle slange, dragen, den falske profet, kæmpet for at ødelægge Etiopien, som ikke har frasagt sig sin tæverhed og religion. Han fortsætter med at gøre det i dag. Hele verden tilbad den gamle slange, dragen, den falske profet, og han modtog sit mærke. Kun tæverhed og ortodokse kirker og dens troende bøjede sig ikke for djævlen. Mit folk,
700 år er ikke 7 dage eller måneder eller år. Det betyder for 7 generationer siden. Vores forfædre var vidunderlige. I dag, i hvilken del af verden ser du til vort offerelser Jesus Kristus, Jomfruen Maria, de hellige martyrer, ærkeengle bliver prist og rost? Dette er ikke i os tilfældet i den anden verden. I løbet af natten er liturgien, salmen, pagten, helligdage, der er fra måned til måned, et folk der tilbringer 2/3 af året med faste, et folk der frygter Gud og omvender sig og bekender deres synder for sine tjenere. Hvor er de mennesker, der føder sammen, og som lader kærlighed hersk? De kaldes verdens førende sultne mennesker. De lever stadig bliver slået for fuldt af fjenden. Det mest havde folk i alle lande på grund af at hendes tro var elsket af Gud, af folket i Etiopien, der stod med sin ortodokse teori havde tro. Israel efter sjæl eller Etiopien, de er alle hendes fjender. Storbritannien, de forenede stater, Frankrig, Kina, Tyskland, hele Europa, Asien, Australien, Iran, Tyrkiet, Saudi-Arabien, de forenede arabiske emirater, Katar, Egypten, Canada, Israel, Latinamerika og resten af verden er fjende nummer et af hende. Hvorfor skete dette? Ja, det er jo fordi den ortodokse kirke i Tivahed har styrket sin tro. Det er jo arme af folket, der har taget denne tro til sig, og i dag bliver de massakreret, forfulgt og dræbt i deres eget land. Det giver ikke mening at sige det igen, fordi du ser det. Både venner og fjender skal være opmærksomme på, at dette var en pris at betale for deres tro. Mit folk, vi etiopierne, det såkaldte Israel og sjæl, det mest elskede folk i treenigheden og Jomfruen Maria, er de trofaste Guds børn, der tilbyder den ortodokse tivahed tro og tilbyder den sandt og Abinet. Kan hele verden, dette er sandheden. Ved i dag, at du, Adams efterkommere, hele menneskeheden, før du sagde, at jeg ikke hørte eller forstod. Lyt til mig, før du siger, mine herskere har bedraget mig, og mine trosamfund har ødelagt mig. Du har gjort djævlen til din konge. Du tilbad den gamle slange såvel som dragen, du har tillid til den falske profet, du har tilbedt ham, du har arvet hans mærke, og du har arvet det fra dine forfædre. Det her er sandheden. Hvis antallet af mennesker tælles, der omfavnede den elskede tro fra Gud, den ortodokse tilhørighed O, der samlede sig overalt, er mindre end 50 millioner. Du har skabt 7,5 milliarder mennesker, der dækker hele jorden til at tilbede djævlen og gjort djævlen til dine penge. Det her er sandheden. Det er det. Det er ikke tid til at bebrejde. Det er dommens time. Du er bestemt til at blive betalt for dine synder, ligesom det udgydte blod ved dit frafald og stolthed. Dine to senere år med vold og afsløret. Israel efter deres sjæl eller Etiopien, den, som du foragtede, tilhørighed og ortodokse tro, hendes flag, den grønne, gule og røde, er blevet elsket og husket af den almægtige Gud, du er blevet givet til Etiopien som fange. Men først skal du knuses, for det er din dom. Du vil blive brændt i en dødsovn. Det her er sandheden. Mod slutningen af siden er annonceret at din konklusioner med alt, hvad du står overfor, så vil en af jer være opmærksom på det. Etiopier kaldes ikke lette Israel i deres sjæl. De har offret mange af deres folk. De har styrket deres tro og vundet den almægtige Guds kærlighed ved deres opførsel. De er sande, ikke som Israel, der passerede som skygge. De trådte ud på grund af hans navn, fordi de elskede ham og adlød ham. Han valgte dem, elskede dem, godkendte dem og ærede dem. Han elskede dem, fordi de levede efter hans vilje og fødte hans barmhjertighedsdage og fortsatte med at holde ud i ånden ved at høre og tro på troens ord. For at blive mere og mere rene patriotiske helte ved at tro på vores frelser Jesus Kristus i den brændende ovn på 700 år med stor trængsel og forfølgelse, udholdt alle lidelser og havde levet i praktisk tro. Således godkendte Gud, skaberen af alle ting, tilhørighed O, den etiopiske, Ethiopiens, symbolet på Noas pagt, det grønne, det gule og det røde flag, for de tilhørighed og ortodokse troende, der udgød deres blod. Han valgte dem, plantede dem i den første opstandelse og trøstede dem for sin fremtidige opstandelse. Jeg fortalte dig verden, jeg påpegede dig i min første besked. Du hørte ikke, du vendte ikke øret mod beskeden. Du har foragtet det, du er stadig den samme i dag. 15 år er gået, drik det, for det er sandt, selvom det er bittert i dag. For den almægtige Guds ord er ikke forgæves. Her er sandheden. Mit folk. Guds folk. Som jeg forklarede dig ovenfor, er sandheden kommet. Tiden var kommet for Gud til at bekræfte sit løfte, som han havde lovet for århundreder siden. Den, der kastede sig ned foran den gamle slange, dragen, den falske profet, kætteri, katolicisme, islam, racisme, kætteri, sintoisme, terrorisme, konfucianisme, hinduisme, sikhisme, afgudsdyrkelse, hekseri, stjernetællere, salvelse, nåde, homoseksualitet, ægteskabsbrud, og alle dem, der hævder at være uddannet, dem der tilbyder din viden, dit papirarbejde, din rigdom, alle dine handlinger og din tillid er på djævelens vej. Når du hører dette, når du bliver irettesat, skal du fortsætte med dit frafald, ligesom du omvender dig. Du fortsatte i din skyld og din værste synd. Du fornægtede vores frelser Jesus Kristus, som døde for dine synder, som rakte sin hånd ud og kaldte dig ud af kærlighed.
I stedet tilbyder du den gamle slange, dragen og den falske profet. Så Gud, som var vred på dig, kom for at brænde dig i ovnen. Lad mig minde dig om, hvad det første bud sagde, da den almægtige Gud gav dig de 10 bud fra Moses fra begyndelsen, tilbyder ikke nogen Gud undtagen mig, og tilbyder ikke noget afgud i himlen eller på jorden. Sagde du ikke det? Hvem er du bange for? Hvis du kun havde benægtet og tilbedt. Du kæmpede ham endelig, du har dræbt dem, der stoler på hans navn, du dræbte dem, du udgød deres blod som en bunke, du hyldede den gamle slange, dragen, den falske profet. Så din dom er kommet. Dekretet fra Herren er beskrevet i åbenbaringen af John kapitel 16, 18, 19, er kommet fra tronen af den almægtige Gud, der skal opfyldes. Lad mig fortælle dig resultatet, du vil blive faret væk fra jorden i stor vrede og pest, og dine efterkommere vil blive udslettet. Du vil blive fortæret af ild. Dit tegn vil ikke blive fundet for evigt. Her er sandheden. Det er overstået. Tjen dit. Guds folk og familier, der tror på den store træksel, har betalt dyrt for din trofasthed i treenigheden, alle jer, der er blevet myrdet, sultet, fængslet, dræbt og forfulgt på grund af din tro. Mit folk, der stadig lider på samme tid af din tevrehed og tro, den etiopiske ortodokse tevrehed O, der stod med det grønne, gule og røde flag til lykke til jer alle, der har holdt ud i din tro og ydmyghed over alt i verden. Du har erobret verden gennem din tro og udholdenhed. Tillykke til de helte, der er blevet renset ved ild. Du har stået fast og triumferende har tillid til din far, Herren Jesus Kristus, og jomfruen Maria, din mor, uden frygt for djævelens mørke tider. Den almægtige Gud skal kaldes din Gud. Du skal ikke være flov, han skulle belønne dig og elske dig mere. For du er de gyldne børn, der er prøvet af ild. Hvad betyder Israel efter deres sjæl eller Etiopiernes? De, der er inkluderet i Etiopien, som betragtes som borgere i navnet Etiopiernes, kaldes ikke af Israels sjæl. De tages ikke i betragtning. Den såkaldte Israels sjæl er den, der bekræftede den ortodokse tro, de, der tror, at Etiopien er jomfruen Marias arv, de, der tror, at Etiopien er det land, hvor trinighedens herlighed afsløres og roses, i fremtiden, i henhold til Guds løfte, er alle dem, der accepterer og tror, at Etiopien er verdens lys og verdens hersker, Israels sjæl eller modtager af pakken, Etiopiens børn. De er rigtig etiopiske. Ligesom Esau, hedningefaderen, var en type Israel efter kød, var Jakob en type Israel i sjælen, fordi han blev velsignet af Isak og elsket af sin mor Rebekka. I dag, hvis vi Esobier opfylder de kriterier, jeg har nævnt ovenfor, er sande Esobier opstandelsens brud. Hvem møder ikke Etiopiernes? Lad os se på dem, der er Esobier i politikens navn, men som er afskåret fra Etiopiens ånd, de tørres op i morgen og spiser salt. Kættere, protestanter, disse mennesker har arvet den hvide tro, er i fuldstændig konflikt med tevrehed og troen og har ingen etiopisk følelse eller kærlighed. De er tilbedere af djævlen, anti-etiopien og anti-etiopisk flag og anti-tevrehed. De skubbes også af udenlandske styrker for at ødelægge landet. Katolikker er som kættere. Muslimer, det er dem, der ikke accepterer Etiopien og målært deres tro ved hjælp af myter. Det er dem, der ødelægger alt og kaster uskyldigt blod af hensyn til islam. De undervurderer Etiopiens fra deres arabiske kolleger i Mekka. Racister af træer flodtilbeder havde også åbenlyst Etiopiens. De hader vores grøn, gule og røde flag og brænder det endda. De har åbent erklæret, at de ikke er etiopier. Alle ægtiverheder og ortodokse mennesker i Etiopien er anti-etiopiske. På nuværende tidspunkt, for Etiopien, hvem står for hendes sande herre? Alle politiske spillere, fra landets leder, enhver, der ønsker at vide, hvad de laver, hvem de laver, var i stand til at kende dem ved, hvad de gør. Vores regering er ikke ansvarlig over for det etiopiske folk, men primært over for det forenede kongerige og de forenede stater, de forenede arabiske emirater og Saudi-Arabien og også over for Kina. Det er en regering, der opfylder deres ønsker om at forblive ved magten. Hvert land i alle dele af verden, som et land, er underlagt stormagternes styre. Han er også udøvende af deres vilje. Du forstod det næste trin ovenfor. Det er en uundgåelig beslutning. Som det gentagne gange er blevet sagt i Etiopien, er kun det sande etiopiske tevrehed og ortodokse folk taget tilbage. De, der hedder Etiopien, havde flaget foragter det og stræber efter at ødelægge det, dem i vores kirke og blandt folket og øverst i den politiske struktur, dem der måler landet med deres mave, alle dem, der sælger deres personlighed for deres maves skyld, dem der er blevet reddet af andre, dem der bærer dagsorden for ødelæggelse, som ikke bærer nogen anstødsting, der kører som væsler, som underkaster deres eget folk for maves skyld, udgyder deres folks blod, og de, der dræber, forfølger og fængsler, er anti-etiopiere. Deres dom er uigenkaldelig. De vil gå til grunde sammen med alle deres efterkommere. Mit folk, I er spredt over hele Etiopien, fattig af Gud, der massakreres af din etiopiske ortodokse tevrehed og tro, lyt til mit råd. Tænk på dine fædre. Forstå deres styrke. Du er deres søn. Hold fast ved din tro, kompromis ikke din tro. Organiser og bevæbne dig selv. Ingen kan hjælpe dig undtagen den Gud du stoler på. Regeringen har ikke noget efter dig.
Han afgav ikke engang en erklæring, da du blev slagtet. Regeringen er en regering, der skal beskytte sine borgere. Men denne regering er så grusom, at den kun bryder sig om sin magt. Der kan ikke benægtes til faktum, at alle altid svæbe Bas regeringsinstitutioner kun er fyldt med en race fra et urumlområde. Han gav ingen undskyldninger for ødelæggelse for dette. Han fyrer dem fra deres job og siger, at det er vores tur. Han har sat sig ved at vaske øjnene med salt, og han skammer sig ikke, siger han, jeg arbejder for udvikling, fred og lighed. Men den regering, du ser, hedder dig hedder den rene etiopiske, fordi han ikke vil have dig, fordi hans tro er katerier i islam, som er hadet af Gud. Han plager dig i dit eget land, som skal fjernes i dit eget land og i dit eget land. Men i alt dette er din skyld. Du er ved hans fødder og dør. Hvad kan han gøre for din anden end at dræbe dig? Så væbn dig med dem, der virkelig elsker dit land, som synes dig at tro, beskyt dig selv og dit land. Giv ikke dine våben til nogen. Forbered dig altid. Duft mod dine fædre. Det er ikke kun fordi du er Amhar, du kæmper primært på grund af din elskede tevrighed og ortodokse tro fra Gud. Bemærk. Hele verden kæmper mod tevrighed og troen for at ødelægge dig. Årsagen til dette er alt den negative tevrighed og tro, den frafaldende lærer fra den gamle slange, dragen og den falske profet. De tilbeder alle djævlen og modtager hans mærke. Så de vil snart blive fejret af den store vrede og pest. Så folkens. Guds folk. Derfor fortæller jeg dig at styrke din enhed. Hvad siger Johannes åbenbaring 20 om den første opstandelse? På meddelelsen nummer 5 sendt den 21. september 2004 i Etiopiens kalender, det stod klart om skæbnen for den tidligere slange, dragen, den falske profet på den. Mit folk, der er ingen hemmelighed, der ikke blev åbenbaret fra Johannes, fordi apostelen Johannes elskede Jesus mest, og vores Herre og Frelser Jesus Kristus elskede ham mere end nogen anden apostel. John, der tydeligt viste sin inderlige kærlighed, blev dybt trist af vores Herres lidelse fra begyndelsen til slutningen. Den apostlen og Johannes' integritet aldrig varieret. Hveren betroede sin mor til at være vores mor til Johannes ved at sige, se din mor. Mit folk, apostlen og Johannes, var Herrens hjertevenne, og da han talte om det, han havde hørt og forstået med sine egne ord, forklarede han, at han forstod mange mysterier, der ikke kunne forklares i en bog. Den apostel skrev sandheden om verdens fremtid, som Herren havde åbenbaret ham i slutningen af Bibelen med titlen Johannes åbenbaring. Når du vandrer i tro, må du faktisk ikke svinge i tro, som apostelen Johannes gjorde. På samme måde skal du elske treenigheden af hele dit hjerte, sind og sjæl. Dette er ikke at sige, at jeg har mindsket de andre store apostlers storhed og martyrium. De er alle herlige i Guds øjne og er en søjle for vores tro. Mit folk. Lad mig fortælle dig igen i dag, lad os se, hvad Johannes åbenbaring kapitel 20 siger, fordi du er i færd med at blive opfyldt. Og jeg så en engel komme ned fra himlen med nøglen til den bundløse pit og en stor kæde i hånden. Og han greb dragen, den gamle slange, som er djævlen, og satan, og bandt ham 1000 år og kastede ham i den bundløse pit og lukkede ham og satte et sejl på ham, så han skulle bedrage ikke nationerne mere, indtil de 1000 år skal være opfyldt, og derefter skal han løse sin lille sæson. Og jeg så troner, og de sad på dem, og dom blev givet dem, og jeg så sjælene hos dem, der blev halshugget for Jesu vidnesbyrd og for Guds ord, og som ikke havde tilbedt dyr og heller ikke hans billede havde hverken modtaget hans mærke på deres pande eller i deres hænder, og de levede og regerede med Kristus i 1000 år. Men resten af de døde levede ikke igen, før de 1000 år var færdige. Dette er den første opstandelse. Selv jeg heller er den, der har del i den første opstandelse, på sådan en anden død har ingen magt, men de skal være Guds og Kristi præster og skal regere med ham 1000 år. Og når de 1000 år er udløbet, skal Satan løses ud af sit fængsel og gå ud for at bedrage de nationer, der befinder sig i jordens 4 kvarterer, Gog og Magog, for at samle dem til kamp, antallet er som sandet på havet. Og det gik op på jordens bredt og omringede de hellige lejre og den elskede by, og ild kom ned fra Gud fra himlen og fortærede dem. Og djævlen, som bedragede dem, blev kastet i søen af ild og svovl, hvor dyret den falske profet er, og skal plages dag og nat for evigt og evigt. Og jeg så en stor hvid trone af den, der sad på den, fra hvis ansigt jorden og himlen flygtede væk, og der blev ikke fundet noget sted for dem. Og jeg så de døde, små og store, stå foran Gud, og en anden bog blev åbnet, som er livets bog, og de døde blev dømt ud fra det, der var skrevet i bøgerne efter deres gerninger. Og havet opgav de døde, der var i det, og døden af helvede overgav de døde, som var i dem, og de blev dømt hver efter deres gerninger. Og døden af helvede blev kastet i ildsøen. Dette er den anden død. Og den, der ikke blev fundet skrevet i livets bog, blev kastet i ildsøen. Åbenbaring af John kapitel 20, den hele del. I meddelelse nummer 5 dateret den 21. september 2004, jeg har forsøgt at forklare jer implikationerne af dette, Johannes åbenbaring 20. Mange forskere har fortolket Johannes åbenbaring på forskellige måder. I deres fortolkning siger næsten alle, at der ikke er to opstandelser. Det er den første opstandelse ved dåben, det andet, siger de, er opstandelsen efter den endelige dom. For det andet, de konstaterer, at Kristus regerer med dem i 1000 år,
at dette ikke vil ske, og han vil regere med den i den endelige dom. Nu har den tidligere slange, dragen, den falske profet, taget kontrol over alle jordens herskere, så de fortolker den med denne visdom. Fordi den falske profet arbejder med at sprede løgn som sandhed, lærer de store teologiske kollegier, som jeg nævnte ovenfor, fordi den falske profet har fordrejet sandheden i alle sine teologiske lærdomme, de konkluderede, at der ikke ville være nogen opstandelse på jorden, at der først ville være en opstandelse ved verdens ende. Følge er Etiopiens opstandelse blevet en myte af dem. Sandheden om Gud, som er åbenbaret i Etiopien den verdens lys budskab, vi vil gentage også jer end denne 9. budskab som følger. Sådan forstår vi årtusindet ved åbenbaringen af Gud den hellige ånd. Når vi bogstaveligt talt går efter det, siger det første ord, og jeg så en engel komme ned fra himlen med nøglen til den bundløse pit og en stor kæde i hånden, før vi ser dette ord, hvad mener vi med 1000 år? Apostelen Peter, der afslørede mysteriet med Guds timing, fortæller os, at en dag er Gud betragtet som 1000 år, og 1000 år betragtes som en dag. Derfor begrænser måling af tid efter antal ud ikke Guds vilje til enhver tid, men for os. Således kan årtusindet afkortes, øges eller delvist afsluttes. Gud sagde, at jeg ville komme som en tyv, men han sagde ikke, at jeg ville komme på denne dag, på dette tidspunkt, på dette øjeblik. Så der er ikke behov for kontroverser. Når Guds vilje er gjort, kan den afkortes eller forlænges, fordi det kan være så mange gange som beskrevet, at det vigtigste er at bevare din tro. Og han greb dragen, den gamle slange, som er djævlen, og Satan, og bandt ham 1000 år og kastede ham i den bundløse pit og lukkede ham og satte et sejl på ham, så han skulle ikke mere narre nationerne, indtil sandårene skulle være opfyldt som et folk, hvor kommer ingen med den store kæde og afgrundens nøgle ned fra himlen. Hvem arresterede han for at udføre sin kommission til jorden? Hvem kastede han i afgrunden? Det er den gamle slange dragen, djævlen og Satan. De, der ikke bøjede sig og tilbad dyret, dragen og den falske profet, og de, der ikke modtog mærket, vil frigøres ved Guds retfærdigdom og trøst af 1000 år. Den gamle slange, dragen og den falske profet vil tilbringe 1000 år i fangenskab. Og derefter skal han løse sin lille sæson. Dette indikerer den sidste time af dom. Så hvad sker der, når den gamle slange, dragen og den falske profet er fængslet? Efter dette, ja så troner spredte sig ud, og ja så et menneske sidde på dem. Ser ordet om visionen. Mennesket er Jesus. Det siger, at der er mere end en trone. Dette viser, at alle tre trinhedslammer eksisterer, og at alt vil ske med deres vilje. Og så. Han dømte retfærdigt om over de dødes sjæle af hensyn til vor frelser Jesus og for Guds ord. Ja, mange mennesker er blevet massakreret, martret for Guds ord, for sandheden, for tyverhed. Selv i dag, er vi vidne til at høre, at den etiopiske ortodokse kirke, især i Amhar folk er blevet massakreret af planen, at verden er enig med og støtter. Det, du ser i dag, er en klar indikation af, at den gamle slange, den gamle drage og den falske profet, der har eksisteret i 100 år, er dem, der tilbyder den falske profet. Så selvom de ofrer, vil de se den retfærdige dom over treenigheden i himlen til prisen for deres særlige. Og de roser treenigheden for hans retfærdigdom. Jeg så dem, der ikke havde tilbedt dyret hans image, og dem, der ikke havde modtaget hans mærke på deres pande og hænder. De levede og regerede med Kristus i 1000 år. Dette ord er hovedpunktet. Lad os se, hvad der sker i dag. Den tidligere, de døde. Hvordan ser det ud i dag? Hvem bøjer sig for udyret? Hele verden har bøjet sig for udyret. Fordi antallet af dem, der ikke bøjede sig, er meget lille. Hvem er den, der ikke bøjede sig? De er tilhængere af tyverhed og ortodokse kirke og sandtroende. Her er det korte svar. Ikke alle ortodokse opfylder dette, fordi der ikke er en ortodoks, at den, der er ortodoks, bare ved at hænge titlen efter vane. En troldmand, stjernetæller, en blandet troende, der konstant stiller, snapper, lyver, begår ægteskabsbrud, er arrogant, bedragende, ond, grusom og ugudelig. De er hyrder, men de er loyale over for klættere, katolikker og muslimer, deres falske intentioner og redskaber fra det politiske regime og de troende, og de er loyale over for dyreriet, alle disse bøjer sig fra udyret. De, der tilbeder udyret og holder mærket på deres pande, er islam, kateri, katolicisme, anglikansk, presbyteriansk syvende adventist, Jehova, protestantisme, sintoisme, taoisme, konfucianisme, buddhisme, hinduisme og sikhisme. De kloge, dem der tilbyder deres viden, deres visdom og deres papir, de der tilbyder deres rigdom, de tilbeder alle dyr er bare mærket. Når disse dyr er dyret, som vi ser i dag, udslettes, det er resten af dem vil regere med Kristus, fordi de ikke tilbyder dyret. De går til opstandelsen. Det her er sandheden. Hvordan vil Kristus regere? Ja, han vil regere. Gud vil hvile sin hellige ånd på sine valgte tjenere. Hans udvalgte tjenere ville iføre sig Kristus overalt på deres kroppe. Han hvilede også sin hellige ånd over for resten af folket, og han bliver regering. Her er hemmeligheden. De gør, hvad Gud elsker, de hader det, han hader. For deres leder er deres lærer, for Gud, den hellige ånd, boede i dem.
men resten af de døde levede ikke igen, før de tusind år var færdige. Fra begyndelsen af verdensskabelse vil alle, der er skabt og dækket af Adam og Eva på jorden, ikke blive oprejst ved denne første opstandelse, de vil først opstå ved verdens ende til den endelige dom. Velsignet og hellig er den, der har del i den første opstandelse, på sådan en anden død har ingen magt, men de skal være præster for Gud og Kristus og skal regere med ham tusind år. Ordet er klart. Med budskabet om verdenslys i Etiopien var det blevet gjort klart. Ejeren af opstandelsen er Etiopien, som hun er den, der bekræftede sin tro på den ortodokse teori. Hun er den, der har stået fast mod hele verden. Kristi præster vil også være de ortodokse teori patrioter. De vil regere over jorden i lang tid. Hvad med efter det? Og når de tusinde år er udløbet, skal Satan løses ud af sit fængsel og gå ud for at bedrage de nationer, der befinder sig i de fire kvarterer på jorden, går med god, for at samle dem til kamp, antallet af hvem er som sandet på havet. Og det gik op på jordens bredde og omringede de helliges lejre og den elskede by, og ild kom ned fra Gud fra himlen og fortærede dem. Fra begyndelsen og slutningen af den første opstandelse vil den fængslede djævel lige løsladt i kort tid, han vil belejre byen, som har lovprist den almægtige Gud i den første opstandelse, for at ødelægge Guds elskede by. Guds dom vil blive afsløret ved oprindelsen af denne djævelens handling, ild vil komme ned og fortære djævelen og hans dæmoner. Og djævelen, der bedragede dem, blev kastet i søen af ild og svovl, hvor dyret og den falske profet også skal plages dag og nat for evigt og altid. Djævelen kastede sig på grund af hans mod ned i ildsøen. De vil blive plaget dag og nat for evigt og altid. Dette er konklusionen for den gamle slange, den falske profet, dyret. Og jeg så en stor hvid trone af den, der sad på den, fra hvis ansigt jorden og himlen flygtede væk, og der blev ikke fundet noget sted for dem. Og jeg så de døde, små og store, stå foran Gud. Dette betyder, at alle mennesker, både levende og døde, vil stå foran den højeste til endelig dom. Den, der kommer ind i helvede, siger farvel dig. Den, der kommer ind i himmelriget, vil komme ind med at modtage en velsignelse og forherligelse fra den almægtige Gud. Og bøgerne blev åbnet, og en anden bog blev åbnet, som er livets bog, og de døde blev dømt ud fra de ting, der var skrevet i bogen efter deres gerninger. Og havet opgav de døde, der var i det, og døden af helvede overgav de døde, som var i dem, og de blev altid dømt mennesket efter deres gerninger. Og døden af helvede blev kastet i ildsøen. Dette er den anden død. Og den, der ikke blev fundet skrevet i livets bog, blev kastet i ildsøen. Højere anførselstegn. Mit folk, Guds folk. Sandheden er, jeg har forklaret det for dig. For dem, der siger, der er ingen opstandelse fra Etiopien, vi har nævnt ovenfor. De siger, at vi kunne høre Bibelen. Alle kættere siger det samme. I dag hævder de, der hævder at være vores prædikanter, at de er uddannet fra et kætterskole, fyldt med den stolthed, som djævlen giver dem, hopper de på scenen og foragter vores forfædre åndelige kamp, de gør dem lette. De, der har brugt hele deres liv på at kæmpe for deres tro, bliver slået, forfulgt, sultne, tørstige, fængslet, pisket og martret, de gør alt dette lettere. Samtidig ødelægger de den ortodokse teorihedgrænse. Disse ulykker i vores tid benægter de ortodokse teorihedpatrioter, som ikke engang skulle kaldes af deres frafaldende sprog, hvis dem fornægte den almægtige Guds profetiske ord og bekræfte katteri. Vi er vidne til, når de benægter bogen om martyrers fjerketer, som han skrev om den etiopiske opstandelse, her hører vi dem slette alt, hvad der er tydeligt angivet af ærkeenglen til at hjælpe hans bog. Fra det hvide fødte disse, selv var den tidligere slange disciple af den falske profet for dragen, vi ser dem kritisere budskabet Etiopien verdenslys, hvor sandheden afsløres. Disse er djævelens disciple, når de bliver befalet at tale, ekko de som papegøjer. Ikke desto mindre vil de blive dømt, og vores beslutninger vil blive taget om dem i fremtiden. Lad os vende tilbage til det spørgsmål, der er rejst ovenfor, og opsummere som vi har forsøgt at forklare i detaljer. Jeg har forsøgt at forklare detaljeret, hvad åbenbaringen i 16, 18, 19 og det afsluttende og bindende kapitel 20 i åbenbaringen er beskrevet af apostelen Johannes. Mine folk. Guds folk. For at forstå og forklare Guds ord skal vi leve et liv, der styres af åbenbaringen af helgenens mysterium og en tro, der styres af hans vilje. Ingen kættere, der er uddannet på college, kan fortolke Guds ord, som han finder det passende. Varsel. Han er allerede blind for åndelighed. For han har set verden gennem viden, han kan ikke forstå det. Lad mig fortælle dig i dag, kritikere i dag. Til alle dem, der frimodigt siger og lærer, at der ikke er nogen opstandelse i Etiopien, siden denne besked kom ud, er du blevet straffet for din kritik. Straffen, du er overgivet til Satan og hans herre, vi har bedømt, at djævlen regerer over dit kød. Du er blevet dømt til at dø uden at se Etiopiens opstandelse. Dette er besluttet at være irreversibelt. Lad os se, hvordan du kan undslippe denne dom. Må djævlen redde dig, der får dig til at kritisere. Guds familier, som holdt fast ved sandheden, som bad Gud og modtog svaret, du er vinderen. Du vil forstå, hvor latterligt det ville være, hvis en blind mand foragter en mand, der kan se, og bad ham om at lede ham. Så lad ikke dit hjerte blive bekymret, og lad det ikke være bange.
Det vil du snart se, når de alle falder fra hinanden. Har du ikke set Guds budskab om dem i Etiopien verdens lys blive opfyldt? Forstår du ikke, at du ser resten af menneskeheden vejes i balance ved Guds dom? Hvis du har nogen problemer, så spørg den almægtige Gud. Hvor er den største vidne af alle? Spørg ham, for det er din ret til at spørge ham. Gør dig klar. Det er det. Alt hvad du ser er, at når alle drages eje soldige, den falske profet, den falske drage, snart bliver ødelagt af elendighed og mødelse. Forfædrenes tro og lære. Tidligere, i vores forfædre tid, var tro tro. Det var ikke omsætteligt. Tro var livgivende. Tilbedelse af sandhed og ånder i tillid. Det findes ikke i dag. Han gjorde det også til en vane at tilbede. Han anser dette for at være sandt. Det manglede fundamentet. Som du kan se, har langt størstedelen af de unge, der er offer for moderne viden, forladt deres forfædre tro og arve den hvide tro, hvilket har ført til ødelæggelse af vores land og dets generation. Han, der var død, svag, beruset og utro, og han foragtede sin families ortodokse tro. Han spørger ikke sine fædre om tro, han drikker virkelig katerens eddike, der er salvet med honning. Fordi han var gået en gang, når du kalder på ham, vender han ikke tilbage. Vores forfædre var sande mennesker. Der var dem, der sagde sandheden sand og falskheden falsk. Deres tilbedelse var virkelig inderlig. I modsætning hertil er nutidens generation død for hans kød, egoistisk. Viden, visdom, materialer, fremskridt har dækket jorden. Alt bliver abstraheret. Der er intet, som videnskaben ikke skabte. Alt er blevet fra mund til hånd. Der er så mange typer våben. Flyet, jagerfly, menneskelig transport, mængden af materiale, skibeadgangen, bilen, fabrikken, den moderniserede bygning, kommunikationstelefonen, tved, satelliten, hospitalet, det moderne hotel, utrosted, homoseksuelle, drikkeriet, den kunstige mad, på grund af alt dette blev videnskaben og dens resultat hans Gud. Han griner, når vi taler om tro i dag. Hans Gud er materialerne, hvad han ser. Enhver, der ser noget, der er lagt ud på sociale medier, Facebook, YouTube, Telegram, Imo, WhatsApp og så videre, er helt tabt. De meddelelser, som vi har forberedt skriftligt til vores generation, meget få af dem havde læst det, men de fleste af de unge og gamle gjorde det ikke. Men, ved Guds vilje, gennem vores hårdt arbejdende børn, er det blevet prøvet ved at transmittere det med stemme via Telegram, Facebook og så videre. På denne måde havde en bedre person været i stand til at lytte til den. Som jeg forsøgte at forklare fra første side ovenfor, de meddelelser er blevet oversat til mange sprog og har nået hele verden. Hvis du siger, at du ikke har hørt om Adams frø, vil du ikke blive hørt. Du har ignoreret det. Det du hører er læren fra dine kættere. Du hører katolikernes, afgudsdyrkere, sintoismen, taoismen, konfucianismen, hinduismen, sikhismen og andre. Du hører bedraget utroskab, dans, politiske løgne, bedrag, forræderi. Verdens befolkning er tæt på 8 milliarder, 99% af befolkningen følger djævelens vej. På en bred måde, uden problemer, komfortabel, i frafald, ved at tilbede afguder, det er sådan, hvor du er gået. Djævelskrifter, der synes kristne, er kættere, katolikker og kættere. Derfor hører du ikke stemmen til de ortodokse teorhede patrioter. Faktisk latterliggjorde du endda. Når vi ser folket i frafald, vi kan sige, at de alle er verdens mennesker. Du skal stadig forstå. Tilføj kættere. Katolicisme, islam og religionerne i Fjernøsten, skrifterne fra den gamle slange, den falske profet fra dragen, tilføjer den frafaldende, tilføjer den homoseksuelle astrolog, sammenlæg den, der ikke kender Gud uden for maven, tilføjer alt, hvad jeg ikke kan huske. Hvor mange mennesker finder du virkelig hengivet til Gud? Jeg kan forsikre dig om, at der ikke er nogen. De, der undslap den store trængsel i Etiopien ved Guds nåde, jeg forsikrer, at du vil blive chokeret. Hvis jeg fortæller dig antallet af dem, der virkelig var elsket og elsket af Gud, inklusive de svage, de stærke og de udvalgte, der tilbad Gud af sandhed og i ånden. Sandheden er, at det er klart, at der ikke forventes at blive reddet mere end 10 millioner mennesker i Etiopien. Jeg betragter det som en sejr for mig, at hvis Gud i sin barmhjertighed tilgav nogen for at tilgav deres mangler og øde hans vilje. Ikke mere end 3 millioner af resten af Afrika overlever. Alt deres tro er afgudsdyrkelse, islam, katolsk og kætteri, og ingen overlever, fordi de ikke har nogen anden tro. Europa som helhed, især Storbritannien, Frankrig, Tyskland, Nordamerika, Canada, Australien, Kina og de meget få, der vil overgive sig til den ortodokse kirke, og som vil blive undsluppet, alle vil blive udryddet, undtagen den der dømmes af i tilfælde af Guds tjeners retfærdigdom. Etiopiske ortodokse børn, der bor der, etiopiske verdenslysfamilier, dem, der har symbol, medlemmer af flittige råd, medlemmer af den hellige kopforening, dem, der også blev registreret i første runde, og dem, der blev beskyttet af dem, også dem, der var registreret i anden runde med deres familier, der lærede sig under dem, bortset fra disse vil resten blive ødelagt af alle plager. Mellemøsten, Saudi-Arabien, de forenede arabiske emirater, Kuwait, Bahrain, Oman,
Katar, Irak, Iran, Yemen, Libanon, Israel, Jordan, Syrien, Tyrkiet og mange andre arabiske lande i denne region vil blive udslettet. Måske reddes et lille antal, måske kun 1000. Asien, Japan, både Korea, Vietnam, Filippinerne, Indonesien, Nepal, Myanmar, Kirgisistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Aserbajdsjan, Makedonien, Kroatien, Letland, Estland, Norge, Finland, Sverige, Irland, Skotland, Grønland, med undtagelse af Alparaniotet Gud barmhjertigt, vil de alle blive udslettet. Rusland, Armenien, Serbien, med få undtagelser, ved Guds nåde, de vil alle blive udslettet. Især Rusland, hun vidste i besked 3, at hun ville blive straffet lidt lavere straf, men fordi hun ikke brugte den tildelte tid til hende, er hun blevet vejet som de andre. Latinamerika, Sydamerika, alle lande om det, inklusive Cuba, Nicaragua, Panama og alle de store katolikker vil blive udslettet, og et par videre oprigtige mennesker kan blive frelst ved Guds nåde. Generelt kunne alle Adams efterkommere ikke undslippe den kommende store trængsel, selvom deres land ikke var navngivet. Med alle disse plager straffe for alle, der tilbyder dyret, dragen og den falske profet besøger i. Hvem du end er? Alle Adams efterkommere, ægteskabsbrud, præst, sheik, lært, leder, soldat, købmand, landmand, pastor, politibetjent, barn, ung mand, gammel kvinde, mand, bliver alle afskediget i henhold til deres domme. Resten er klædt i hvide klæder, fordi de fortjener for deres ortodokse religion, som tålmodigt har ventet på Guds løfte om retfærdigdom. De har tændt deres lys, som deres olie ikke er løbet tør for, inviteret til lammets aftensmad ved alle, der er markeret på deres pande, blive frelst fra alle disse plager. De vil blive velsignet og herliggjort under verdensriget i Etiopien, de vil blive velsignet af treenigheden og jomfruen Maria, de vil regere i den gode tid, til opstandelsen. Gud, i morgen, i løbet af dagen, om i aftenen, om natten, med konstant sang, liturgi, salmer, timer, pakkidan kommer vi flyde til ham og hans elskede børn. Gud den hellige ånd hviler på alle, der ved deltage i opstandelsen. Og fordi Kristus hersker over dem, vil de velsignede og den elskede blive trøstet fuldstændigt. Det vil være en tid, hvor de vil blive velsignet med et langt liv, 10 gange så mange som de i dag. Det vil være som en strøm af barmhjertighed, godhed og velsignelse, som Gud aldrig har gjort det før. Det vil være en tid, hvor den hellige jomfruen Maria vil blive hædret og rost. De hellige martyrer vil blive rost. De herlige lakringene vil blive rost. Og alle de hellige vil blive rost. Dette er hemmeligheden og åbenbarede Johannes åbenbaring 20. Den første opstandelse, 1000 år, Kristi regering vil altid leve i fuldhed med præsterne. Når mine folk, både den gamle slange og det vilde dyret, at dette vil ske. De, at de vil blive kastet i den store ild, de, der ikke knæler foran dem, opstandelsens brud, dem, der har symboler, de bedste af treenigheden og jomfruen Maria, hvor de er udvalgte, hvor de vil hænder, at alt skal opnås ved Guds retfærdigdom og kraft, djævlen vil alt dette godt. Overraskende dog, alle, der benægter denne sandhed, som du ser i dag, bliver hævet af djævlen. Djævlen gav dem intellektuelle, patriarkalske, præstelige og intellektuelle kræfter, veltalen gjorde dem, sted for jer, rigdom, ejendom, givet dem overalt, disse skal alle tørre sig. Jeg var forbløffet, når jeg ser dem med overdreven stolthed som fede okser. Apostelen Paulus fortæller os, at de, der ikke kender Gud og ikke ærer ham som Gud, er dem, der er fyldt med store ord, popper op sig deres egen viden og givet til tåbelige sind. Det er dem, der bundet vores kirke, ved at bære en kappe af de blevet kaldt lærte, lærere mig da, de, der siger, ingen er større end vi. Fuld af stolthed, hvem solgte Guds sandhed for deres mave, ligesom fejserne benægtede og dræbte de Kristus, de, der siger, at ordet ikke vil blive talt, undtagen hvad de siger, de, der siger det, vil ikke blive hørt. Hvis vi alle ikke godkender det, de, der benægter Etiopiens opstandelse, der kastede på forskellige samfundsklæder i en kappe, der mørkner håbet hos Guds folk, mens dommen bliver vidne til for deres øjne, mens Gud udfører sit arbejde, som han blev fortalt i lyset af verden i Etiopien, konstant talte og vidne af kompetente fædre, tilbring natten med djævlen med en hemmelig dagsorden, de, der er befæstet i den institution, der kaldte Herrets Forening eller Mabber og Kidus Anwar i søndagsskolen, dem, der fremmer kætteri. Hvordan adskiller de sig fra hvide katolske kættere, der benægter dette? Ja, det er dem, der først og fremmest straffes. Kort sagt, hvad var vores forfædre religion? Fordi dette emne er så bredt, vil vi forsøge at sammenligne det med nogen for nylige fædre og sammenligne dem med nuværende fædre. Apostlene, der lærte sandheden om trinhedens mysterium, de 12 apostle ved Disklias, Paul, James, der er blevet sagt var herres bror, de 7 diakoner, de 7 vugtredive disciple, sagde at, Guds tjenere, fredens børn, vi lærer denne dyrebare lektion for dem, der er virkelig lydige. Heimando Dabiola fra bogen Vores Fædres Religion side 8 kapitel 6. Første del. Fader til vor Herre, vores skaber, vores frelser, Jesus Kristus, som blev født før verden blev skabt, Gud faderen er en.
Gud sønnen adskiller sig ikke fra Gud faderen, hvem har ret med ham. Han skabte alle mulige kræfter, og han ville være menneske i fremtiden. Han tog sin krop op fra jomfruen Maria, som hun er jomfru, uden mandlige frø. Lad os aldrig glemme det faktum, at der er en udødelig, uforanderlig og uforgængelig sjæl med kødet. Katternes arbejde, som afviser religion, er at protestere og ændre den almægtige Guds lov, så de hades os. Vores forfædre vidnede med deres ord ovenfor, at kætter af frafaldne ville ændre og nedbryde Guds ord. Børnene til disse kættere, der synes at være mere og mere opdaterede, ophøjede i dag åbenlyst djævlen som Gud og ødelagde hele verden og nåede den endelige dom i dag. Igen sagde vores forfædre, igen, vi tror på de døde og retfærdiges opstandelse. Igen, fordi Jesus Kristus var blevet et menneske, tror vi på, at der ikke er nogen synd på ham. Den, der virkelig er menneske, er Gud, som er ordet. Han, ypperste præsten, forsonede mennesket med Gud. Han er den, der skabte kroppen fra den hellige jomfruen Maria og fusionerede til den. Han er den, der skabte alle ting. Det er ham, der er oprejst fra de døde. Og han er den eneste, der kan oprejse de døde. Biskoppen Herrenu sagde, Toran, profeterne og evangeliet lærte Kristus. Han sagde også, fra en jomfruen Maria da han blev født, da han led på korset, da han døde, da han blev begravet, som han rejste sig fra de døde, da han steg op til himlen, da han viste sig i Guds faders vidnesbyrd, og da han regerede for evigt. Med faderen og helgenen, den, der skabte alle ting, som skabte mennesket, som er i alt arbejde, i herskerens nærværelse, han er høvdingen for fædrene. Han er den, der lavede loven. Han er ypperste præsten, der udnævner præster. Han regerer over konger, det er ham, der taler gennem profeterne. Han er den, der blev menneske. Født af Gudfaderen. Han er opførsel af Gud, født af karakterens Gud, han er kongen i evigheden. Han er den, der beskyttede Noa. Han var den, der ledede Abraham. Han var den, der var bundet med Isak. Han var den, der var fremmed med Jakob. Han var den, der blev solgt sammen med Josef. Vores anden, biskop Dionysius, sagde, lad os rose treenigheden, at de har givet viden til alle engle. For de har bragt alle himlens og jordens skabninger til live. De er videns lys. Det er dem, der gør den troendes forening med Gud perfekt. De udpeger alle engle. Det er dem, der giver abstrakt noget til den, der fortjener det. Sådan beskrev vores forfædre treenighedens mysterium. Vi har lært dette af de bøger, der taler guddommelighed. Endnu en gang fandt vi, at troende, der roser den almægtige Gud, blev kaldt Gud og guddommelighedstalen. I Gud er alle børn af den højeste. Som det er skrevet, så for treenighedens karakter fortjener det at blive kaldt Gud. Derfor roser de, der taler i guddommelighed, disse tre kroppe. De tjener kun treenigheden og forkynder treenighedens ubegribelige og ubeskrivelige enhed. Han er den højeste over alle skabninger, fordi de er en magt. Fordi treenigheden er en i karakter, kaldes de en. Treenighedens facetter lever, mens de er unikke i deres kroppe, i guddommelig enhed. Når de igen, bliver de tre personer. Giv således ros for åbenbaringen af faderen, sønnen og helligånden. Faderen er lys. Ordet blev født af faderen, og sønnen er det lys, der er fået fra lyset. Og helligånden, som kom ud fra faderen, er lyset, der er fået fra lyset. Vi tror bare, at sønnens fødsel er fra faderen, også at helligånden udgives fra faderen, men vi kan ikke undersøge det. Fordi det er frem for alt samvittighed, kan det ikke undersøges. I denne verden, enhver såkaldt hersker udpeges af ham. Fordi kilden til al skabelse. For alle er skabt af deres godhed. Fra deres kroppe, de valgte at blive mennesker, fordi deres ene krop virkelig var beslægtet med os. Ved faderens og helligåndens vilje, Guds søn, Jesus Kristus, blev menneske. Han sov i livmoderen til den hellige jomfruen Maria. Han blev også født med en vidunderlig hemmelighed. Den, der ikke har nogen begyndelse, som lever for evigt, som er over alle rækker og over alle skabninger, han fusionerede med os ved at have vores karakter. Og tiden tælles for ham. Uden at ændre sig og blande blev han virkelig et menneske. Der er ingen fejl i hans guddommelige karakter. Os, der tror på treenigheden, Gud, fik os til at kende ham ved det, han gjorde. Vi har lært en mysterium lektion fra lærere, der er udpeget af Gud. De lærte os, denne lære er skjult for vantro. Men det er klart for dem, der tror. De retfærdige kender ham. Men det onde ved det ikke. Vi har lært denne lektion. Som vi kaldes præster, ved titlen på vores præstedømme, det åbenbares for os efter vores ind kan acceptere. Vores anden far, i sit brev sagde ærkebiskoppen af Antiochia, martyr Inasus, der blev udnævnt til den tredje efterfølger af St. Peter apostlen. Gud, som skabte alle ting, er den, der kan udpege og give en titel til al sin skabelse, han sidder på sin majestæts trone og tre kroppe, perfekt i udseende og hersker over alt. Et af de tre liv blev undfanget i livmoderen til den hellige jomfruen Maria. Kød fusionerede med guddommelighed, og her taler vi om Guds søn. Ikke om faderen og helligånden. Absolut. Vi siger ikke, at faderen og helligånden blev undfanget i jomfruens skød. Vi siger, at kun en af de tre kroppe, sønnen, blev født af hende. Vi tror,
at faderen eksisterer i sønnen og i Helligånden, at sønnen eksisterer i faderen og i Helligånden, og at Helligånden eksisterer i faderen og sønnen. Denne treenighed, der skelnes ikke og kan ikke ændres i tre kroppe og ens i en guddommelighed. En regering, en vilje, en magt, en regering, en tilbedelse, en rus, inde i hver for treenigheden. Et råd, en autoritet, en ære, en fasthed, en livsstil og en vilje til den hellige treenighed. Og faderen er faderen, ikke sønnen og Helligånden. Sønnen er sønnen, ikke faderen og Helligånden. Helligånden er Helligånden, ikke faderen og sønnen. Faderen forvandles ikke til sønnen eller Helligånden. Sønnen forvandles ikke til faderen eller Helligånden. Helligånden forvandles ikke til faderen eller sønnen. Disse tre kroppe er perfekte i herredømme og herlighed. De er en i samme guddommelige enhed. Denne treenighed er det eneste lys, der er fra ham. Det er fyldt over hele verden. Og det skinner på dem, der er under jorden. Som det er skrevet, jeg er fuld i himlen og på jorden. Se også på hans herredømme i helvede. Kætteri eller protestantisme over fædres svar. I, der siger, at guddommelighed er syg og døde af sin karakter, lyt til os og skam dig. Men vi tror på, at Kristus, karakterens Gud, var et menneske, han var fysisk syg, men ikke syg i sit guddommelige. Han døde i kødet, men ikke i det guddommelige. Hvis du hører, at Guds ord er syg for os, at Gud døde for os. Vi siger, at guddommelighed med kød er en krop og en karakter. Og ved, at vi korrekt kalder Kristus ved dette ene navn for hans guddommelighed. Igen, du, der blev en atotan, du, der er hentet fra sjæl og krop, du vil blive kaldt med navnet for menneske. Selv din sjæl dør ikke af sin karakter uden at være guddommelig. Vi ønsker at ære vores sjæl, fordi det er udødeligt. Hvis ja, hvorfor vil du ikke ære Lord Jesus Kristus, når han går ud som en karakter treenighed? Hvis du siger, at guddommelighed er død, vil du ikke, det ser ud til, at du har lavet trin og ti er død. Ved du ikke, at du skabte vor herres lig, ligesom den døde lige i hans grav, og ved du ikke, at du havde skilt ham fra det guddommelige? Fordi, trinighedens karakter er en. Denne guddommelighed er en. Hvis jeg, hvor den der erobrede døden og erobrede helvede, du fik ham til at ligne en magtesløs person. Du regnede ham blandt de døde, der ikke viste fasthed. I stedet finder vi andre katter og kaldet Taumagulis, at meningen er Guds fjender. Da han vidste, at han var skaberen, i det inkarnerede kød skabt af Gud fra den rene jomfruen Maria, fra hendes krop og sjæl, de tror, at han ikke har krop og sjæl. De siger, at guddommelighed tog sjælens smerte. Virkelig, er guddommelighed helt adskilt fra kødet. Bliver kød rådnet for evigt? En hver, der siger, at sjælen ikke er oprejst, og den, der fornægter, han skal skamme sig, når han hører ordene fra vores Herre Jesus Kristus, der siger, min sjæl er bedrøvet til døden. Min Gud, at sige dette, på hvem? Det er for dem, der er på den tabende side. I sin 13. besked sagde ærkebiskop Ignatius martyren. Vores Herre Jesus Kristus blev virkelig født. Han voksede virkelig op, han spiste og drak virkelig. Han blev virkelig korsfæstet. Han blev virkelig syg, døde, blev begravet og rejste sig fra de døde. Hvem der tror på dette er velsignet. Den, der benægter dette, adskiller sig fra det velsignede liv, vi håber på. De, der deler Guds søn og Jesus Kristus, efter at en krop bliver en karakter, dem, der gør to kroppe to karakterer. De regnes blandt jøderne, der har korsfæstet Gud for deres oprørske tale. Deres tale var denne for at godt være en sten og vidalke, men for blasfemi, og fordi du som menneske gør dig selv til Gud. I Guds søns svaghed, dem, der siger, at han har et problem, dem, der gør ham til to kroppe og to tand, deres skæbne er den samme som de frafaldne jøder. Men syndens krop er beslægtet med os. Fra forenet guddommelighed og kød, han blev en af de to, fordi han forenede begge dele. I det guddommelige, som den fjerde af kroppen og som det andet karakterelement ikke tilføjes. De er tre i kroppen. Deres trin og ti organer ikke indledes med deres navne. Deres navne findes ikke efter deres kroppe. De hvilken tid ikke går forud for dem, men de var før verden. Ingen på jorden kendte dem dog. Guds søn, da han var som menneske, siger han fader, se, jeg har gjort dit navn kendt for alle mennesker. Så de kan vide, at jeg er din søn, åbenbar mig ved din herredømme. Det var før verden blev skabt. Efter at have forklaret dette, begynder verden at kende ham. Gud faren, efter at have vidnet de dæbner taber mountain, dette er min elskede søn. At forklare os, at de tre var de første i hellighed, han sendte ved Helligånden i Jordan. Søndens fødsel fra Gud faderen er uforglemmelig og umulig at fortælle andre. Fordi det er usøgeligt det udkast. Det er umuligt at undersøge det gigantiske træk. Han kan ikke undersøge dem. Fordi hans fødsel ikke er så menneskelig fødsel. Hans fødsel. Det er et mysterium. Det kan ikke undersøges. Derfor skal Guds familie omhyggeligt forstå og forstå grundlaget for din teoriale tro. For at forbedre din forståelse, det er et lille bevis, at jeg har bestræbt mig på at hjælpe dig med at forstå, hvordan den hellige treenighed og trinighedens mysterium afslører sig i vores forfædre. Jeg opfordrer dig til at læse Heimanud Abio eller bogen Vores Fædres Religion. Det hjælper dig med at lære mere om grundlaget for din tro, som beskriver, hvordan vores gamle patriarkat lagde grundlaget for vores teoriale tro.
i de samme patriarkalske bøger, det mest ærede, elskede, fundament for vores enhed og åndelige krigere, her er nogle af dem, du finder i denne bog, Stuen. Athanasius, Basilius, Gregory, Apuletis, Ibrahim, Heraklis, Autite, John, Theodorus, Epipanius, Tigret, Johnny Auerk, Carlos, Theodosius, Saurus, Kirakus, Dionysius, Abba Gabriel, Abba Magas og andre, som jeg ikke har nævnt på grund af begrænset plads, du finder dem alle i denne her imanodabio eller bogen Vores Fædres Religion. Mit folk, Guds familie, når du forstod disse fædres kamp, hvad gør lederne, hygterne, for vores etiopisk ortodokse kirke i dag med deres får, der arvede patriarkernes navne? Du kan forstå, hvad de laver. Denne meddelelse blev udsendt i dag, ikke til rådgivning. Guds dommeradvarsel, som blev overført i syv tider noget til kirken, til den trone og derover til alle adoms efterkommere, men de var ude af stand til at høre og omvende sig for dom mod dem på grund af deres oprør, ved foragt, i stedet fulgte de den gamle slange, dragen, den falske profetjævlen. Endelig frigives denne besked for at beskrive ankomsten af en kraftig brand. Ikke kun er det at fortælle, at Guds tålmodighed er opbrugt. Overlappende og sære, som i jorden ikke er set siden dets oprettelse, pestilences, jordskælv, vulkanudbrud, massakker, kraftig sne, oversvømmelser, denne besked kom for at meddele, at alt omstående er kommet, og de vil handle på denne mistede generation. Hvordan ser ægte og åndelig tilbedelse og at have åndelig vejledning ud i den ortodokse tilhørighed og tro? Guds familie og jomfruen Marias børn, vi er nødt til at forstå, hvad det betyder at blive styret og blive trøstet af Guds hellige ånd. Jesus Kristus, vor Herre og Frelser, vor Fader, før han gav apostlen sidste kommando, han gav en stor befaling om, at de ikke skulle forlade Jerusalem, før de fik magt. Han sagde, jeg går til min fader, og jeg vil sende dig Helligånden, talsmanden. Hvorfor sagde han det? Ja, hans trofaste børn, som han alle betalte dyrt for dem, vil beskytte dem mod deres fjende djævlen. Og han guider dem på sin lyseste vej. At forstå ordet, han giver dem alle forståelse og åndelig forståelse efter hans godhed. Der er trods alt mange måder for Gud at tale. Spørgsmålet for mange i dag er ikke at forstå, hvordan man kan få forbindelse til Gud og modtage åndelig vejledning fra ham. På denne måde reagerer moderne prædikanter på spørgsmålet fra troende ved at sige, at vi kun styres af ordet. Naturligvis er hans ord det fundament, som vores tro bygger på, det er den centrale søjle af vores tro. Men i løbet af vores daglige liv er vi nødt til at søge Guds stemme, for at høre svarene på vores spørgsmål om de gode ting, der vil guide os i løbet af vores liv. Kun på denne måde kan vi holde Guds ord uden pletter. I Guds ord i Jobbogen kapitel 33, vers 12-33 fortæller at se, i dette er du ikke bare, jeg ved svarer dig, at Gud er større end mennesket. Hvorfor striber du ned mod ham? For han redegør ikke for noget af sit forhold. For Gud taler en gang, ja to gange, men mennesket fornemmer det ikke. I en drøm, i et nattesyn, når dyb søvn falder på mennesker, i søvn på sengen, så åbner han mennesker så ører og forsærkler deres instruktion, så han kan trække mennesket tilbage fra sin hensigt og skjule stolthed for mennesket. Han holder sin sjæl tilbage fra brønden og sit liv fra at gå under besværet. Han bliver også trukket med smerte på sin seng, og hans knogle store mængde med stærk smerte, så hans liv afskyr brød og hans sjæl lækker mad. Hans kød fortæres, så det ikke kan ses, og hans knogler, der ikke blev set, stikker ud. Ja, hans sjæl nærmer sig graven og sit liv til ødelæggerne. Hvis der er en budbringer med ham, en tolk, en blandt tusind, der skal vise menneskene sin retfærdighed, så er han noget imod ham og siger, frels ham fra at gå ned i brønden, jeg har fundet en løsesum. Hans kød skal være friskere end et barn, han skal vende tilbage til sine ungdomsdage, han skal bede til Gud, og han vil være gunstig for ham, og han skal se sit ansigt med glæde, for han vil give mennesket sin retfærdighed. Han ser på mennesker, og hvis nogen siger, jeg har syndet og forvrænget det, der var rigtigt, og det gav mig ikke gavn, han vil redde sin sjæl fra at gå i brønden, og hans liv skal se lyset. Se, alt dette virker Gud ofte med mennesker for at bringe sin sjæl tilbage fra brønden og blive oplyst med de levende. Meget godt, Job, hør på mig, hold dig stille, så taler jeg. Hvis du har noget at sige, så svar mig, tal, for jeg ønsker at retfærdiggøre dig. Hvis ikke, skal du høre på mig, tige, så lærer jeg dig visdom. Se den almægtige Guds ord, som vi finder i Jobs bog. Min familie, Guds familie. Som du forstår fra Guds ord ovenfor, Gud vil åbenbares for os, hvis vi virkelig vil have ham, hans ord lærer os, at han svarer, i rette sætter og lærer os. Mit folk. Den fjende, vi står over for i dag, er den mest sofistikerede, moderne, på grund af tiden er fuld af stor ondskab. Mange af Guds folk har brug for vejledning fra hinanden, når Gud taler til dem i drømme og visioner. De går og rådfører sig med prædikanten, om at tænke ham, at han er god i sin tro og i hans oprigtighed. Men han er en præst, der er malplaceret. Der er ikke noget positivt fra ham, fordi det er ham, der solgte sine egenskaber for penge og slagtede sine får. De siger, vi hører ikke visioner eller drømme, vi tror ikke på det, de bedrager og vildleder folk ved at sige, at vi kun tror på det, der er skrevet i ordet. Bemærk dette, de er kættere.
protestanter, katolikker, reformationer, salvede, nåede, morterer på de troende, der er skjult i vores kirke. Hvilket fællesskab har Gud med tyve, frafaldende og mørkets arbejdere? For hvilken fordel? De benægtede det. De ændrede det for krummer. Hvis de råber så meget som de ved, hvis de siger, O Baal, hør os. Ligesom Akab og Esabel, som dem, der afviser Israels Gud. Hvem hørte dem? De ved det meget godt, at Gud ikke hører dem, som Bolds profeter henrettede af Elias, for alle prædikanterne for Bolds nutidige ugrudt, der er vokset i vores kirke, snart vil de blive skåret ned og kastet i ilden. De siger, lyt ikke til den måde, Gud taler på. Lyt kun til det, der er skrevet, det siger kun lyt, hvad vi siger. Du ser det i morgen. Reducere og slør Guds ord for shopping, forstyr de retfærdige, gør dem til at tilbede mennesket, så de ikke nærmer sig sandheden. På grund af dine gerninger vil du blive kastet ned som Bolds profeter, ild vil spise dig. Du og dine efterkommere vil blive ødelagt for evigt. Det betyder, at djævlen og hans livsstil ikke vil redde dig. Esels mand redder dig ikke fra hylden. En prædiker, der hævder at have ingen vision og drømme i dag og ikke kender Guds ord ordentligt, du er blevet dømt for dit mod, for din katolicisme og fordi du foragtede helgenen. Hvis du siger, at du ikke styres af en drøm, hvis du er jaloux på de troende, der har modtaget svaret ved synet, drømmen, forståelsen, bønnen, fasten for deres spørgsmål, hvis du er den, der vælger Guds måde at tale på, så har du sat dig over Gud, helgenen. Som jeg forstår ud fra dette, om personen i denne stilling ved det eller ej, er offeret for den tidligere slange, den falske profet, dragen, for han er ligesom djævlen frimodigt hævdet at være Gud. Det havde gjort djævlens vilje. Som jeg nævnte ovenfor, pas på alle kristne fra dem, der ikke kender sandheden, troens kødmænd, katolikkerne, kættere, reformationen, salven, der lever for deres mave, ødelægger mere end farisæerne, der korsfæstede Herren. De fordømte vender ikke tilbage, så vær forsigtig fra dem. I dag er den fuld af dem, der stadig ikke omvender sig, der begår flere forbrydelser, der ikke faktisk begås af djævlen. Vær meget forsigtig. De dækkede hele vejen. For alt det, der siger, at jeg er lærer og er uddannet, gør han mere end djævlen. Selvom deres forsamling blev opløst, det var i stand til at komme i kappen med en institution, der kaldte Herreds Forening eller Mabberkildeusagen. Derfor opfordrer vi unge kvinder til at være særligt forsigtige. Ved en lejlighed, Moses krydsede der Røde Hav med Guds folk, mens han udgav og ledede folket, hans søster Maria er imod ham og sagde, vi er også profeter, hvem er du, at du er bedre end for os? Gud befaler dem begge at komme til templet, til tabernaklet. De nærmede sig. Og Herren sagde fra templet, Maria, du er som en profet, men jeg taler til dig i en drøm, det er grænsen. Men min tjener Moses er ikke som dig. Gud vidnede, min tjener Moses, jeg vil tale til dig ansigt til ansigt. Han slog derefter Moses søster med spedalskhed. Hvorfor? Fordi hun ikke respekterede ham. Jeg rejste dette, fordi Gud taler i drømme, i ord, i visioner og på mange måder. Gud afviste Eli, Israels ypperste præst for sine mange synder, og besluttede at afskedige ham fra hans herlighed. Samuel, der tjente i templet på det tidspunkt, var meget ung og vidste ikke noget om det, og hans job var at tjene til præsten Eli. Mens han lå i templet, hørte han om natten en stemme, der råbte, Samuel. Samuel chokeret troede han, at han var blevet kaldt af præsten Eli. Eli sagde, jeg ringede ikke til dig, men hvis han ringer til dig igen, så sat din tjener høre dig. Gud talte til Samuel og fortalte ham, at han ville handle mod Eli og hans sønner, der var skammelige. Samuel tog det og fortalte Eli. Som sagt, Elis sønner fulgte Sion sig i kamp mod filisterne. Når Eli hører hans to børns døde i kampen, Eli chokeret, han faldt ned fra sit sæde, hans hals var snoet, og han døde. Som Gud fortalte Samuel. Gud taler på mange måder. Dette er hvad ordet fortæller os. Mine folk. Da Josef stadig var en dreng, fortalte Gud ham i hans drøm, at han ville rive igen og at han ville blive stor. Guds ord fortalte os, at da Josef talte til sine brødre, blev han hadet af sine brødre. Hans brødre var vrede på ham og sagde, vil du herske over os? Han fortalte også sin far, at han havde set månen og solen bøje sig for ham. Og hans far var vred på ham. Hans far sagde, din mor er, skal vi bøje for dig? Har Josef været efterladt? Nej. Hvad der blev sagt blev sandt. Guds familiens note, fra Enoch, Noah, Abraham, Isak, Jakob, Moses, Joshua, Esaias, Ezekiel, Jeremias, alle profeterne, i den nye testamente alle apostlene undtagen Judas, de blev ledet af åbenbaring, af drømme, af Guds hellige ånd. Så vi siger, hold dig væk fra ikke troende og frafaldende. Etiopien og verden i sammenligning. Hvorfor hader verden Etiopien? Hvorfor bekæmper verden Etiopien? Hvorfor udfordrer verden Etiopien? Hvorfor prøver han at ødelægge Etiopien? Når vi ser Etiopien i dag, er hun meget svækket, alvorligt beskadiget, delt af mange fjendtlige planer. Det er blevet et land, hvor generationer af mennesker med forskellige sind og tanker, der udfører djævelens dagsorden, ødelægger deres eget land. Hendes forfædre levede efter deres stærke tro, enhed og kærlighed,
I tusinder af år har de besejret deres fjender ved at forene sig. Hendes oprigtighed og hendes søgen efter Gud får mange fjender til at rejse sig mod hende. Hvad der gjorde Etiopien elsket af Gud er, fordi hun oprigtigt, absolut, oprigtigt søgte sin Gud og søgte at leve efter hans vilje. Før verden kendte sin skaber, hun forsøgte at gå i overensstemmelse med den lov, der er sat i vores ind. Selvom vi nævner de nylige beviser for dette, Moses på sin rejse for at udfri Israel, da han fik udfordringerne og svig fra sit eget folk, da Gud sagde til Moses, lad mig slå dem ihjel, der forrådte mig, og lad dig gøre dig til leder for et stort folk, og det store folk, som Gud kaldte, var Etiopien. I dag i evangeliets dage, helt fra begyndelsen, hun tog imod Herren, ved at tilpasse og slå det nye testamente sammen med det gamle testamente, stå med sandheden med tegnet, ved at udskære de mange akke, bekræftede teorier af mange martyrer, i lang tid blev hun knust, forfulgt, hun er også blevet bygget igen, hun kom her med Guds hjælp og kærlighed med vores flittige, standhaftige fædres kamp. Resten af verden, uanset om han voksede op eller ej, benægter skaberen, gjorde idol til sin konge, at bære tro, der er djævelens essens, betragtede sig selv som reel, teorier Etiopien, den sande ejer af Guds nåde, morgenen er konspireret mod Etiopien, han tilbringer natten med at forsøge at ødelægge Etiopien. Som vidne til dette, denne generation og hele verden kan se det klart og forstår verdens plot for sig selv. Desuden Etiopien har en pagt. På denne måde åbnede mange fjender en kampagne mod Etiopien, fordi hun omfavner mennesker, der tror på Guds ord og som tror på enhedens tro. Overraskende nok kommer alle fjender fra alle retninger og centre. De rigeste lande i verden, der kæmper med deres økonomier, USA, Storbritannien, Frankrig, Tyskland, Kina, England, Tyrkiet, Saudi-Arabien, Egypten, Indien, Japan, Kanada osv. Mange lande er kættere, protestanter, katolikker og hedninger. Skønt de er grine af djævelens, men i det væsentlige er de den samme tro. De, at Etiopien var en elsket nation af Gud, fordi de lærte af deres far djævelen, og den samme historie er blevet fortalt dem fra deres fædre, når du kommer til Etiopien, deres børn i dag, de fører en koordineret kampagne mod Etiopien. Rundt Etiopien i dag, regeringer, der hævder at være magtfulde over hele verden, afgør det, de har kontrol over Etiopien. Hvad kom de lande, der etablerede den største militære base i Djibouti, op med? De prøver åbenbart på at udfordre dette hellige land. Disse dæmonbesatte børn omkring os er meget bekymrede. Fordi dæmonernes forældre er meget opmærksomme på, at de er djævelens børn og bliver styret af ham, alle disse kommandoer kommer fra djævelen, som driver dem. Hvem er landene omkring Etiopien, der bosatte sig? De forenede stater, Frankrig, Kina, Tyskland, Japan, Tyrkiet, de forenede arabiske emirater og andre i Sydsudan, England i Nordsudan, Rusland og Egypten lidt længere væk, andre europæiske og asiatiske lande har også slået sig ned. Som du kan se, er intet land så magtfuldt eller økonomisk magtfuldt som de. Kun Etiopien eksisterede, hvilket er på et meget lavt niveau med hensyn til økonomiske og militære kapaciteter. Resten af de lande og regeringer, der har underlagt dem. De er alle hvide og arabisk sponsorerede lande. Djibouti, Sudan, Somalia og Eritrea lande, der lever ved at modtage støtte fra dem. De vil måske eller måske ikke formålet. De er dog blevet brugt. Som jeg fortalte dig, hvorfor er du bange for Etiopien? Hvorfor hader du hende? Svaret er det samme. Fordi djævlen vender jagtigt, hvad Abrahams treenighed forberedte til Etiopien og hans kærlighed til Etiopien, ikke kun det, han vidste at Guds salvede slaver, som kunne ødelægge dem fra jordens overflade, ville komme fra Etiopien. De tror, de kan klare dette, og de gør det instinktivt. Hvad skal de ellers gøre? Hvad skal de bringe? Uanset om det fungerer, de har stillet op med deres jetfly, missiler, skibe, kampvogne og kanoner. Det var hvad de gjorde. 7 beskeder i navnet Etiopien verdenslys, distribuerer til verden og til vores land Etiopien. Det første skridt taget af verdens supermagter var at forhindre, at budskabet spredes blandt folket og medierne. Navnlig modtog BBC News Service den tredje besked, skrevet på engelsk, via e-mail, deres øjeblikkelige svar, at de ikke kan forklare det for offentligheden. De fortalte mig, at der er bestyrelsesmedlemmer, og de bad mig sende dem en e-mail, og de sendte mig deres e-mailadresse. Jeg sendte straks til bestyrelsesmedlemmer, men der er ikke noget svar. For det andet sendte jeg det også via e-mail til redaktøren for T-Økonomisk International Media Company. De meddelte også, at det var ankommet, men de bad mig at redigere det og derefter fortsatte ud offentligt. Jeg sagde nej, det vil ikke blive reduceret, det vil ikke blive tilføjet. Hvis du kan, skal du tage den ud af uden redigering eller lade den være som den er. Så forlod de det. Den hvide verden er derfor ikke uvidende om Guds kommende dom, han ved meget godt. Især ledere tog det ikke let, for de bad deres leder, djævlen, om at fortælle dem sandheden og tage skridt, som de troede ville være til gavn for dem. Fordi de allerede vidste om Etiopien fra deres far djævlen, de har ført en kampagne mod folket og tæverhed og troen. De har ført en koordineret kampagne i 700 år. Men vores kristne samfund vil fortsætte med at leve et normalt liv, uanset hvad.
At forstå og være forsigtig med, hvem Etiopien er, og for at de uretfærdige kan omvende sig og vende om at undslippe verdens vrede. Som vores far nu råbte, de fik høre 7 meddelelser fra verdens lys i Etiopien. Derudover lancerede de sociale medier ved navn af Valerian John 20 en telegramside, og alle meddelelser blev transmitteret i mindst 2 år på denne telegramside. Ikke kun det, men alle regningssonerne er adoms efterkommere at distribuere bredt på forskellige sprog på Facebook, YouTube, Imo, Orbs app og andre. Hvem hørte? Det er meget trist og vidunderligt. Mennesket er den mest oprørske, arrogante, frafaldende, arrogante og stolte af sin viden. Hvis 116.000 telegrambrugere i Etiopien og rundt om i verden, du vil blive forbløffet, hvis vi kan fortælle dig, hvor mange der er tilmeldt troen. Vi har gemt det til historien. Det var en mulighed for at blive registreret, så de registrerede har vundet. Som vi har set, sidder verdens regeringer ikke stille ved, de fortsætter deres ødelæggelseskampagne mod Etiopien. De er lidt trætte i dag, men djævlen driver den til slutningen. Derfor planter og ændrer de etiopiske marionetregeringer så meget som muligt, for at kontrollere den etiopiske tilhørighedskirke såvel som den troende, prøver de at kontrollere det ved at fange deres forskellige mørke overbevisninger. Udbredelsen af kætteri, at udbredelsen af protestantiske, udbredelsen af islam, udbredelsen af racisme, antallet af frafaldne, antallet af klotons, antallet af tilbedere, og i alt dette kampagne er en flerstrenget angreb af hvide. Mit folk. De, at Etiopien vil rejse sig og lede verden i enhed, de er klar over, at Etiopiens verdensregering vil regere. Deres eneste bekymring er, hvordan man skal håndtere det. Den devil vil udmærket, at Gud vil gøre, hvad han siger, han vil gøre. Men den eneste måde, han kan gøre, er at svække Etiopien, ødelægge den troende, få de troende til at benægte Etiopiens opstandelse og arbejde på at være ude af stand til at stå som en nation. Hvis han springer ud herfra og står over for den sidste kamp, han flyttede alle de store nationer, marine jet missiler til at være omgivet af os. Jeg vil benytte lejligheden til at meddele, at deres begravelse og graven vil finde sted her i Etiopien. Selv i Etiopien er det, der venter dig i dit hjemland, simpelthen et spørgsmål om at blive til støv. Vores energi kommer fra trinighedens guddommelighed. Vores energi og styrke er den almægtige Gud og jomfruen Maria. Det er treenigheden, der skabte dig, mørkets kraft og hele skabelsen. Du vil se, hvad der sker, når deres vilje er færdig, og deres retfærdigdom er åbenbaret. Du vil begrave med dit affald. I dag er Etiopien fattig i kødets øjne. Men åndeligt er hun rig. Vores far Jakob, hvad skete der på Betel på hans trosrejse? Vi forklarede det for dig under vores lektion. Han så han stige strakt ud fra jorden til himlen med hellige engle stige op og ned på den og så den almægtige Gud sidde på den. Han var så imponeret, dette er Guds mest herlige sted, sagde han, før han blev mireret til sin mors familie, rejste han ikke til en monument og hældte olie på det. Det var da, Gud gjorde det klart, at han ville holde sit løfte til Abraham. Da han kom tilbage, tilbragte han 20 år i sin onkels hus, og Gud forlod ham ikke. Da tiden kom, sagde Gud, gå tilbage til din far og din mor. Da han rejste dem overensstemmelse med sit ord, viste Gud sig igen for ham i Betel og bekræftede sit ord. De løfter, han gav til Abraham og Isak, han forsikrede ham om, at han ville holde sit ord. Hvor findes stigen, som blev åbenbaret for Jakob ved Betel? Med hvem bekræftede Gud sit ord i dag og tid? Som vi allerede har sagt om, dem, der kaldes i Israel af deres kød og dem, der kaldes i Israel af deres sjæl, i dag bekræftede den almægtige Gud sin pagt med den etiopiske ortodokse tilhørighed og tro. Der land, han elsker, Etiopien, han gav sin mor og vores mor jomfruen Maria som arv til Etiopien. Han bekræftede også, at Etiopien er det land, hvor hans herlighed afsløres og roses. Stigen beskrevet på Betel, det står nu stadig i Etiopien. Mange af vores fædre, dem, der er i herlighed, ser på, hvordan de hellige engle stiger op og ned fra deres mission. Nu skal vi ikke være overrasket over, at de i dag omkring vores fattige land samler deres herrer. Hvad laver vores regering i dag? Så mange af os ved, blev det udførelsen af ordre fra den tidligere slange sammenslutning og forening. Vi må ikke betvivle, at han er djævelens første soldat. Mit folk, Guds folk. Læs om hyggeligt at forstå. Hvordan byggede de forenede stater, Babylon, sin ambassade i Etiopien i dag? Ved du for hvilken håndhævelse er det? Du ved ikke. Opførelsen af den amerikanske ambassade i Etiopien kostede $250 millioner, med en kæmpe kælder, der ned til jorden og befaler landet i Øst- og Sydafrika, den har en militær kommandopost. Det har et sofistikeret netværk, der dækker hele den afrikanske region. Overalt i Etiopien sporer den al information, der udveksles via telefon, internet eller andre elektroniske medier, også sporer det premierministeren selv i overvåget al kommunikation. Du skal vide, at den har en komplet filial og bestillingsstation på Sirai-kontoret. Uden for Etiopien kæmper supermagterne, som du ved, en stor kamp. De kæmper økonomisk, Kina og Rusland med USA, de er i den kolde krig, som de kalder det. USA kæmper økonomisk med sine europæiske allierede. De opkræver told på forskellige varer, svarer den anden.
I militær konstruktion kæmper de altid for at overgå hinanden. Men for konflikten mellem Etiopien er de forenede og står sammen. De lagde deres skænderier til side, sammen oprettede de deres egne militære baser i Djibouti, et lille land, og lytter til Etiopiens værdetrækning. De stoler ikke på dette fattige land, Etiopien. De frygter hende, at hun en dag vil afskære os. Men hvad er hendes energi, de er de så bange og bange for hende? Det er rigtigt, at vi ikke engang har det moderne udstyr fra en hvid soldat i kvarteret. Hvordan kan vi nå toppen af et nukleart grænseoverskridende missil med koblinger, kanoner, kampvogne i mere end 40 år, Mar 23, som Rusland har glemt, og den 27. jet, som Rusland nu opgiver? Mine folk forstår. Det er ikke et spørgsmål om energi, våbenmodernisering og økonomisk velstand. Det er et spørgsmål om tro. Hvem har ægte tro? Med hvem stod Gud? Dette er sandheden, der driver verden, og det bekymrer djævlen. Han er klar over dette, og han kæmper til døden. Etiopien, de fattige. Etiopien, som hun er halsens ben for fjenden. Etiopien, som hun er en stærk bakke for djævlen. Djævlen bange for hende. Faktisk er det Etiopien, der har djævlens dødsbrev. Gud har længe erklæret, at han er sammen med dette fattige land, Etiopien. Det her er sandheden. Derfor opfordrer jeg dig, især den etiopiske ortodokse THO, til at holde ud i din tro. Naturligvis er der over 100 millioner mennesker i Etiopien, hvad værds er det? Kun 10 millioner mennesker er uelskede af Gud. Når jeg kalder Etiopien de, der kaldes Israel af deres sjæl, jeg sagde ikke kætteren, katolikken, racisten, islamisten, ateisten, heksen, astrologen, røveren, morderen, tyrannen. Lad dig ikke narre. Så ikke, jeg er etiopisk. Du er ikke. Du betragtes ikke som etiopisk i Guds optegnelse. Du er ikke etiopier, fordi dette er dit valg. Du er tilbeder af den gamle slange, tilbeder af den falske profet og tilbeder af hans søn, og du har modtaget dyrs mærke. Gud er sandhed. Det fortæller dig tydeligt, hvem du er, og hvad du laver. Ja, han har kaldt dig til omvendelse i lang tid, siden fra dine forfædre, ligesom dine forfædre ikke lyttede, er du deres afkom, og du har arvet deres onde veje. Derfor, den der er djævelens søn, som vedvarer i sine onde gerninger, han skal hen, hvor djævelen går. Så du frafald, fjenden af THO, sandhedens fjende, flag Etiopiens fjende, jeg vil fortælle dig i dag, du vil gå ned til din grav i stor vrede. Det er det. Den eksisterende regering, Abiyams regering, til dette formål er de blevet godkendt af Storbritannien og de forenede stater til at ødelægge Etiopien, til at ødelægge tyrannier og til at udrydde de mennesker, der bærer denne sandhed fra Gud, også de finansierer sig af arabiske lande. Han er en mand, der åbent har kæmpet for at ødelægge Amhara, som har den samme tro som samfundet, på hovedsageligt ved at følge tyrannier og ortodokse. Som man siger, forne, der stoler på sin herre, vil tilbringe halen udenfor om natten. De stolede på deres mester og blev hjernen til Amhara folks massakre og massakre. De vil tage det fulde ansvar. Selvom det var klart, at de allerede var retssag for dom, ventede de på, at koppen blev fyldt. Men nu skal de drikke Guds vrede, fordi bægeret er overløbet. Generelt har jeg forsøgt at give dig en vis forståelse af, hvem Etiopien er. Vær opmærksom, mine folk. Så snart denne besked kommer ud, lad mig på forhånd fortælle dig, hvad de vil gøre, når det kommer til alle djævelens modstandere. At det, der siges i denne meddelelse, ikke er sandt, fremmed med forskellige ideologier, med alle djævelens bedste tjenere i deres hænder, begynder at sprede falsk propaganda gennem medierne. Derefter arbejder de ved at udtænke vildledende religiøs analyse og djævelsk taktik for at styrke deres folk, både individuelt og kollektivt, samt regeringen over hele verden. Sandsynligvis, de har konspireret for at ødelægge mere, end vi nu kan forestille os. De gør dette, fordi de altid har drømt om at holde os i live. Dette er hvad der sker. Men der er ingen tid. Ingen tid. Der er ikke tid til at fortælle dig igen og igen, og al hans domme kom over dig og fyldte jorden og himlen. De venter kun på en ordre, og efter at denne besked kommer ud, kommer den fra den almægtige Guds trone. Så begynder din endelige ødelæggelse. Djævlen har det bedste af egen dele. Dagens USA, Storbritannien, Frankrig, Tyskland, Kina, Rusland, Israel, Indien, Tyrkiet, Spanien, Canada, Australien osv. Disse er lederne og herskerne i de fattige lande. Overkommandanten, djævlen, giver ordre om at erstatte en anden hest, når hans hest ikke udfører sine ordre. Hierarkiet erstatter igen den trætte hest med en anden. De er hurtige til at gennemføre den givne dagsorden. Dette er processen. Før TPLF var brugt, de støttede ham økonomisk, politisk og militært. Gå tilbage og se på den tid, han har brugt. Når folket belastes og rejser sig for at gøre oprør, Chief Devil gav ordre til Amerika og England, denne hest er træt, så skift den hurtigt, sagde han. Han sagde, at det etiopiske spørgsmål er en trussel mod mit og dit liv, og vi skal straks skifte hest. Som du kan se, da Miele senere ystirian hest var svag. Han blev erstattet af Romo hesten af Birakmet. Djævlen tøvede ikke med at skifte hest. Men problemet i dag er, at der ikke er tid. Det er overstået.
Den mørke Haskæres tusindårige styre, mørkets hersker, er kommet til en ende. Det er overstået. Ingen tid. Ligesom skak er menneskeblod nok. Djævelens regeringstid er forbi, at skabelsens herre har til at det i to senere i år, dommen skal ske efter hans gerninger. Ingen tid. Gud, den retfærdige dommer, inkluderer jorden i sin retfærdige dom. En tid med trøst vil komme, og den vil blive født. De, der bliver undertrykt, som bliver knust, og som bliver ydmyget i mange år, vil blive belønnet. Martyrerne besluttede også af den almægtige Gud, at det ville være en tid for deres erindring. Det tog 15 år for nogen at omvende sig, før det blev implementeret. Men nu er tiden kommet. Der er ingen anden tid. Det er bare et spørgsmål om at gå ned til helvede i dommen. Hvor er den etiopiske teorihed og ortodoxe kirke i dag? Situationen for vores etiopiske teorihed og ortodoxe kirke er dystre. Fristelserne hun stod overfor var uudholdelige. Hun er i en tilstand af ødelæggelse. Selvom den værste periode i Etiopiens historie var imam Muhammeds og Judith Gutlis katastrofe, blev kirken alvorligt beskadiget og massakreret. Ifølge troen var folket stærkt i troen. Ødelæggelsen blev organiseret af djævlen, men den varede ikke længe. Folket, troende, råbte til skaberen, og Gud fjernede dem hurtigt. Hvide, britiske, tyrkiske, italienske og portugisiske greb ind på en eller anden måde direkte i Etiopien. Historisk har de påvirket og skadet sig selv. Dagens kampagne er dog unik. Den nuværende ødelæggelse af kirken intensiveres af interne og eksterne kræfter. Kampagnen mod kirken er officielt lanceret, især siden der kom til magten. Selvom kirken ikke blev revet ned, blev dens ministre ikke dræbt. Der blev ledet af kommunisme, som gjorde mange unge og samfund bange for at gå i kirke eller til moskeen i øjeblikket. Det var en tid, hvor den røde terror var en tid med panik og angst. Forsøget på roligt at gå i kirke blev først gjort efter dansen af Isbaku-partiet og afslutningen af deres interne kamp under Hele Maria. Men kirken var svag i undervisningen. Det var især fremtrædende i byområder. Fordi det meste af det nordlige del af vores land var en trofast ortodoks sekte, siden jorden blev konfiskeret, blev kirkens indkomst alvorligt begrænset, og al dens indkomst blev opbrugt. Især kirkeskabelskulder, Abinet, er meget hårdt ramt. Under indflydelse fra derregimet af Abinet skoler, spirituelle lærerskoler, uddød. Processen gik så langt som at myrde patriarken i vores kirke, og mange fædre blev emigreret. Selvom denne situation ikke aftog før deres fald, fortsatte korstoget mod kirken. Da TPLF kom til magten efter deres fald, var dens første kampagne mod den etiopisk ortodoxe teorihed kirke. Han greb direkte ind i vores kirke, udviste den daværende patriark Mergerius og erstattede ham med TPLF udnævnt katolsk far Paulus. Da de skulle forsvare deres tro, blev 33 biskopper enige om at underskrive den katolske biskop, Abba Paulus. Fader Paulus besluttede snart at udføre sine katolske ordre og havde til hensigt at vælte kirkens ritualer. De besluttede at ændre den lov, hvormed helgenen, kirkens øverste Gud, skulle vises. Den første sandlov var vores kirkes øverste synode, og synodens øverste leder var Gud helgenen. I begyndelsen af synodekonferencen sidder alle biskopper i en cirkel, 80 en bibel vil blive placeret på et højt bord imellem dem. Når konferencen åbner, i bøn vil Gud helgenen og overtage menigheden. Derefter afholdes mødet. Patriarken, under vejledning af Guds hellige ånd, gennemfører han synodens beslutninger. Da patriarken er ansvarlig over for synoden, styres hans arbejde i synodens beslutninger. Efter alt dette blev vores kirkes kanoner ændret, og den tidligere lov blev ophævet, og Abba Paulus blev gjort til leder af synoden. Dette betød, at synoden blev ansvarlig over for Abba Paulus. Denne gjorde en afgudskonge, den kirke blev en idol, fordi Abba Paulus ordinerede sig selv i stedet for synode. Denne lov er endnu ikke ophævet, og den er stadig hos Abba Matthias. Der er ikke foretaget ændringer i denne lov. Fader var, chief lært af Aljotammer, i sit argument på det tidspunkt, de kæmpede hårdt for at stoppe Abba Paulus, som havde ændret kirkens anden orden, fra deres onde gerninger, men paverne selv støttede ham ikke, og han blev udvist fra kirken. Og ved deres herlige præstedømme fordømte de kirken, præsten, alle de præster, der påkalder synodens navn, dem, der kalder navnet Abba Paulus og synodens medlemmer i hans liturgi og tjeneste. De gjorde det rigtige. Dette fordømmelse løftes kun muligt, når kirken anerkender årsag til hvorfor chief lært af Aljotammer fordømmer kirken og angrer sin forseelsen. Kun på denne måde kan kirkens liv gendannes. I dag øger hun sin skyld i stedet for at vende denne og lignende tragedier. I dag er kirken blevet et centrum for reform, salvelse og noget. De fleste af kirkens prædikanter er blevet millionærer og har gjort kirken til et kommercielt center. Ikke kun det, men de fleste af biskoppernes lavtstående ministre blev spioner for Abinet regeringen, der er kættere, protestanter og islamisk regering. De tabte af den gamle slange, for dragen og for den falske profet. De tilbad ham og tog mærket. Mit folk, sandheden er altid sand. Når det er sagt, skal vi tydeligt identificere dem, der har ødelagt vores anden kirke. Du, der ønsker at gå på kompromis med din tro, samarbejde med politisk og frafalden tro, du kender ikke din tro.
du er en forræder. Som du kan se, har kirken ingen hyrde. Næsten alle er selvstændige. De er blevet frafaldne og kættere. Derfor er den kommet for at rense dem, der sidder inde i kirken og ødelægger tæverheden tronen. Mundtligt hæfter de er de en troende troende, men i praksis er de salvede, kættere, reformatorer, spioner. Hvis nogen bruger sin tunge i sin propaganda, kan han støtte dem. Men hos Gud betyder det ikke noget, hvem de er. De er djævelens børn, og deres dom vil gå ud i det fri. Den ortodokse tæverhed om kirke rammes ikke kun af dette. Den hvide verden har kæmpet for sandhedens hus i lang tid, men det har aldrig været så åben som nu. Hovedårsagen til dette er, at sandheden, som er blevet afsløret i de sidste 15 år, har sat dem på prøve. Derfor begyndte alle dem, der skjulte sig, som i hemmelighed angreb kirken, at ødelægge åbent. Budskabet, der fulgte med titlen Ethiopien er verdens lys, vi har formidlet sandheden til offentligheden ved hjælp af den fantasi, som den almægtige Gud har givet os, fordi de manglede en dækningsmetode, så vi hører den fordømme blindt overalt. Hvor skaber den almægtige Gud af sandhed ved sin karakter? Derfor retfærdiggør han kun sandheden. Løgneren og djævlen, den tidligere slange, den falske profet. Hvordan kan vi sige, at vi tilbeder Gud, hvis vi tavser frafaldet i vores kirke, hvilket har ført til falsk frafald og kætteri? Hvordan kan vi sige, at vi har regeret sandheden? Derfor kan vi sige, at de har ødelagt vores kirke på grund af den måde og ting, de gør. En institution, der kaldte Association of Hellige eller Mabøjkidusan, som engang blev grundlagt til det gode formål af gode ortodoxe tæverhed og børn, gjorde et godt stykke arbejde på det tidspunkt, men gradvist infiltrerede regeringens spion af områder og fik dem til at miste deres karakter. Vi har hørt, at denne organisation åbent modsætter sig meddelelserne fra Etiopien verdenslys. De gjorde dette på deres Mahibøjkidusan TV-udsendelse af to interviewede gæster. Gæsterne er prædikant Hale Mariam Sevdu og prædikant Gabriel Tino Enysjøen. Selvom programmøren og intervieweren ikke oplyste deres navne, men vi lærte, at de var de vigtigste arrangører i arrangementet. I dette tilfælde, de to læger hævder at være eksperter, det har vi hørt, når de siger, at der ikke er nogen opstandelse fra Etiopien. Faktisk har vi hørt, at når de siger, at vi accepterer kun Bibelen, og de såkaldte apokryfe helgener er forfængelige, må vi være opmærksomme på det. Vi har hørt dem tale åbent som protestanterne. Vi er klar over, hvor mange foreninger, kirker og ortodokse ledere af tæverhed og kirken er blevet solgt for at ødelægge vores kirke og regere i kætteri. Imidlertid sælger de, der er svage, sig selv til en koalition mellem kætter og islam. De bruger deres kapper og turbaner til at dække deres indre og hævde at enhver bærer af kappet turbaner en uddannet præst. Prædiker Hale Mariam Sevdu brugte det meste af sin tid på at kritisere Facebook, Telegram og YouTube. På den anden side er forskellige fædre, ifølge ham, de fædre, der taler i byen, de kritiserer dem som en løgner. Ikke kun det, det betyder ikke noget, hvad opstandelsen er, det står skrevet i Matthæus 24, sagde han. Denne mand sagde selv på tv, at det er nytteløst at bruge alle sociale medier. De glemte også, at fjernsynet de vi talte om var elektronisk. Det er rigtigt for dem, for den anden er det en løgn. De er arrogante. Så talte de om opstandelsen, Matthæus 24 vil fortælle os, at Guds komme og tegnene opstår, når Herren kommer til den endelige dom. Lad os fortælle mesteren, at Matthæus 25 er en meget klar erklæring om dette. Men deres ord har intet at gøre med os. Vi taler om Guds opstandelse på jorden i Johannes åbenbaring, og hvordan vi skal derhen, ved at udtrykke ordene i Johannes åbenbaring 16, 18, 19 i denne vision og angive, at Etiopien er lederen af opstandelsen. Nu, prædiker, lad mig tilføje dig om kejser Theodros, læs Esajas kapitel 49. Åh undskyld, du er lærer i det nye testamente, du kender ikke det gamle testamente. Så jeg tror ikke, du kender den ortodokse tæverhed O, som er baseret på at slå det gamle testamente sammen og det nye testamente. Dette gør din kætteri klar. Den anden lærer, Gabriel Martinus jo, de taler om noget nyt. Alle deres taler var kun fornærmelser og kritik. Intet af det blev ikke understøttet af Guds ord. De kritiserer meddelelserne fra Etiopien verdens lys ved at sige i det, de distribuerer i yder, det siger gå ind i jakken, de betragter os som en kriminel, en dæmonisk ånd. Blasfemi er vores tøj. Vi husker ikke ordet. Vi lever i tro. Hvor kender de os? Hvilke meddelelser fra os læste de? De vil ikke. Det er fint. Udover det sagde de, at der er tre typer profetier. Den ene er informationsprofeti, den anden profeti om dæmoner, den tredje er helgenens profeti. Under alle omstændigheder ville det være godt for dem at fortælle os om Guds ord for ordene første og andet. Hverken information eller dæmoner, begge er ikke profeti, de kaldes mareridt, for deres fællesskab er med den onde ånd. Hvad angår sandheden, som Gud åbenbarer gennem helgenen, i drømme, visioner og på mange måder giver treenigheden åndelig vejledning til deres børn. Lærer, du er ung, som jeg kan se dig, er du ikke mere end 30, det er også dine venner. Når du tør kritisere ældre fædre, viser det, hvem du er og din baggrund. Apostlene selv er dem, der skabte det nye testamente, det var evangeliet, de skrev, fik dig til at blive kaldt lærer.
Du nævnte også i Matthæus 24, dette er, hvad der står, sig i Jerusalem, indtil Herren sender dig i Helligånden. Jeg vil gå op til min far, og efter at jeg ved sende Gud den Hellige Ånd, vil han lede dig, rådgive dig og lære dig. Hvordan førte han dem? Det gamle testamentes grundlæggende fundament, meddeles om, at det er en måde at forklare, hvordan man fra tid til anden bedømmer tidspunkter ved at vise sin drøm, vision. Ved du ikke, at han bragte os her? Under alle omstændigheder gav vi det et, til hvilket formål gav vi? Spørg dem, der tog det. Men hvad gør det for dig? Selv hvis du ønsker det, får du det ikke. Troens skib er omfundet Maria. De troende er opstandelsens brudgom. Det er ikke kun at læse ordet. Det er ved tro, at vi kan behage Gud. All right, I lærer. De kloge og fejser i vor tid. Hvor gik den herre, der sagde, sig ikke master. Jeg er din master. I fejser i dag. Du krydser ikke. Ilden, der først kommer, vil rydde dem, der blokerer vejen, de ødelæggende hyrder. Du må heller ikke tale om, hvad du ikke ved. Læs hele Ezekiels kapitel 34 om dig. Fordi du er beskyttet for dom, men vi har givet dit kød til Satan, så din sjæl kan blive frelst. Fordi du nægtede Etiopiens opstandelse, og du ankommer ikke om aftenen. Lær denne sandheden af dig. Døden overhaler dig. Sammenfattende, det er vigtigt at forstå, at vores kirke er i alvorlig fare. Alle hendes tjenere fordømmes for at have overtrådt patriarkaloven og for ikke at have korrigeret augustokkelsisloven indført af Abba Paulus, mobbiskoppen. Det er umuligt at blive velsignet af dem og for nogen tjeneste. Den der gør det, vil blive fordømt, for han vil have del i deres aktiviteter. Derfor er vores råd at vente tålmodigt på Guds handling. Som Etiopiens kirker samles verdens lys mere og mere i fremtiden, hvem har accepteret fordømmelsen af disse og adlødbefalingen, når de adskiller sig ved ikke at nævne synodens navn i enhver kult, der ikke tillader det at rette sig selv, vi tror, det er muligt at bruge dem. Generelt er tiden nær, Guds familie. Vi råder dig til ikke at blive forstyrret. En anden ting, vi anbefaler, er at kirken længe har været en eksekutor for regeringens politik, derfor siger vi, at du ikke skal lytte, hvis det er et andet sprog fra regeringen. Den største af disse, hendes sekterisme og frafald stammer fra, siden hun var medlem af en gruppe kaldet Union of Religions, som har været praktiseret siden op af Paulus tid, efter det nylige udbrud af covid-19, ifølge en fælles tv-bøn instrueret af vores kirkeledere, de proklamerede en måneds fastbøn med kættere, katolikker og muslimer. Så de bekræftede deres loyalitet over fra udyret, til den tro, han havde skabt, kætteri, protestanter og islam. Så de tilbad og modtog mærket for den gamle slange, dragen og den falske profet. De har anvendt djævelens rige vilje og idéer. Derfor skal selve kirken reddes, men hun kan ikke redde en anden trone og udføre sit levyrdige ansvar. Så længe hun falder i sådan en forræderi. Til Guds familie stoler vi på sandhed og ånd, i hele hjertet, i hele sjælen, på treenigheden og på jomfruen Maria. Jeg opfordrer dig til at se med dine troens øjne og se med tålmodighed og standhaftighed. De grundlæggende operationer, som jeg beskriver nedenfor, finder sted og vil blive implementeret så hurtigt som muligt i overensstemmelse med Guds vilje. Opstigning og plantning eller transplantation, hvem vil blive rodfæstet? Ja, over hele verden, som du nævnte i indledningen, alle, der tilbeder og accepterer den gamle slanges mærke, dragen, den falske profet, lederen og alle mennesker i alle dele af jorden vil blive fejet væk fra denne jord af stor vrede og stor ild og pest. Ligegyldigt hvor magtfuldt det land er, uanset hvor magtfuldt det er, han vil blive fejet væk af hans arrogance. De lande, der hævder at være store, djævelens chefer, der siger, at de har nukleare missiler og jetfly, i stor raseri, at hverken jorden eller himlen er aldrig at se det. De vil fylde med en hård ild og vil blive fejet væk med deres borgere. Hvem vil blive frelst? Det gør sig henhold til besked 3, besked 8 og besked 5. Fra sammenbruddet og afbrændingen af den etiopisk ortodoxe teoriale kirke, en situation opstår, hvor hun er fri for kætteri, katolicisme, sikkerhed, spionage, gader og præstet lømme af hendes ødelæggere. Alle hendes fjender vil blive fejet væk af Guds dom og kastet i ilden. Tjenere som Gud elsker, vælger og godkender, vil overtage. Hvem skal plantes? Ja, alle dem, som Gud elsker, vil blive plantet overalt i verden. De fleste af jordens byer er bygget, som i alle ved, i strid med sabbaten. De er designet til at afspejle djævlen på en eller anden måde, de bliver helt udslettet. I stedet for vil de genopbygges på en vidunderlig måde af dem, der er Gud, som holder deres hellighed, som holder sabbaten og som adlyder den almægtige Guds lov. Midlertidige administrationer på alle sider af kloden vil blive dannet i regi af den etiopiske verdenslysregering. Den første regeringsstruktur vil blive etableret i Etiopien og de omkringliggende lande, som beskrevet i meddelelse 8. Verden vil tydeligt se Etiopien, hvor den almægtige Gud er jomfruen Maria hedder os, under Etiopien verdens lys, vil verden se, når Etiopien skinner skarpt med sine elskede, valgte og opstandende børn. Ikke ortodoxe religiøse institutioner, katolikker,
kættere, islamister, kinesiske og indiske afgudsdyrkelse og andre og så videre, dem, der længe har været begrænset til jorden af djævlen og har brændt menneskeheden til helvede, i stort ret vil de blive fejet væk fra jorden med deres tilhængere og deres tjenere. Som vi kan se i dag, de forenede nationer, den europæiske union, den afrikanske union, den asiatiske union, den latinamerikanske union og den arabiske liga forsvinder alle sammen. Det er umuligt at samle, beslutte eller tale, det giver ikke tid til at trække vejret. Der er en strøm af ustoppelig ild. Det er umuligt at reparere, helbrede, undslippe, hjælpe nogen. Løfte skjulte, lad mig bruge denne skjulte tid, det kan ikke siges. Overalt, det vil kun være en smertefuld død. Den usete, usagte vrede vil stige ned. På dette tidspunkt, hvem vil stå med deres fred? Hvem kan flytte? Ja, Guds udvalgte folk kan kun flytte de enkelte personer og lande, der er blevet anerkendt af den etiopiske verdenslysregering. De, der tigger og overgav sig, vil leve i fred, som den almægtige Gud tillader. Overlevende af vrede vil blive genoprettet under Etiopiens verdenslysstyring i overensstemmelse med trinhedsloven. Planten og rødløshed vil finde sted i løbet af ødelæggelse. Verden vil forblive i en konstant brandstilstand, indtil den etiopiske verdenslysregering er etableret i hvert hjørne af kloden. Alle djævelens tjenere, der har ødelagt jorden i 2000 af år, vil blive slettet. De, der siger, at der ikke er nogen opstandelse fra Etiopien med processen med at gå til deres død, de vil se Etiopien rejse sig i stor herlighed og begrave jorden og de rige mennesker i ærefrygt og herlighed. De går til deres død, ser og hører. For Guds folk, for den etiopisk ortodoxe tiverhed troende, ved de lidelser de planlagde hver hundrede af gange for dem, de går ned til deres grave og ser Guds folks herlighed i deres død. Den begivenhed, som jeg netop har beskrevet, finder sted nu. Gør ikke grin med det i lang tid. Der er ikke tid eller sted til dette. Handlingen træder i kraft, så snart meddelelsen frigives, som er angivet i beslutningen og ordren. Nogle er chokerede, når handlingen begynder at fejre dem væk, eller når ilden bevæger sig for at fortære dem, nogle af dem vil sige, er det sandt? Hvor kan vi flygte? Selvfølgelig er der mange. Det har ingen værdi. Hvem er tvunget til ikke at vende tilbage, når de rådes, i rettesattes, straffes med patriarkalsk straf? Fortæl dem så til din visdom, djævlen skræber de afguder, du har huset i vidunderlige bygninger, for at redde dig. Ligesom farao blev ramt af Guds vrede, han omfavnede det afgud, han tilbad, den der sagde, red mig. Du dækkede dine ører, hvornår hørte du budskabet fra Etiopien om verdenslys, der flyder i 15 år? En generation, der tilbringer morgenen på Facebook, Telegram og YouTube, de milliarder, der tælles generation, er der en tid, hvor beskederne ikke var foran dig? Har du ikke grinet af dem og gjort grin med dem? De er tilgængelige på alle større sprog og er tilgængelige af lydeformat. De har bedt dig. De råbte utrætteligt. Så hvem vil redde dig, når du bliver dømt i dag? Ingen kan redde dig, fordi du er imod treenigheden. I denne store vrede, kvinder, der har bukser på, fordi du laver noget uhadet, du vil ikke blive frelst. Alle de straffe, der stadig påføres i jorden, er de første straffe, som beskrevet i besked 3. Og nu, tegn på begyndelsen af det andet straffetrin enestående orkaner, oversvømmelser, jordskred, trafikulykker, folkedrab, religionskrig, grænsekrig, borgerkrig og civil ulydighed blev alle bestilt i første omgang. De sygdomme, du kalder covid-19 og Ebola i dag, især den sygdom, du kalder coronavirus, den pest, vi kalder det, du har set og ser, hvor meget det har rystet dig. Dette er ikke mere end det første skridt. Efter frigivelsen af denne meddelelse, udslettelse af alle slags plager, der vil komme, det fungerer fuldt ud. Dens kraft og den kraft, som i jorden eller himlen og aldrig har set den før, 7x7, 49 gange, så vil du se en større ødelæggelse. Over hele verden, når corona ankommer, låser du dig selv i et hus, vasker dine hænder med et desinfektionsmiddel og holder dig sikker. Dette er lidt. Hvor meget gjorde du ondt? Du kender ham. Som vi kan se, i stedet for at vende tilbage til din skaber i chok, siger jeg leveret vaccinen til dig, i stedet for at mennesket vender tilbage til skaberen, du får ham stadig til at ligne en frelser. Du har en kamp for at forhindre folk i at omvende sig og vende sig til deres skaber. I henhold til dit tidligere arbejde, i dag siger du tilbed mig, du siger, jeg har din løsning. Så ligesom farao er du blevet stolt. Ligesom døden fejrede over hele Egypten, hærdede farao sit hjerte over for mange plager, da døden herskede i hans hus i hele Egypten, hvor kan han gå hen? Hvad med arrogance og foragt? Hvad med kritik? Den arrogante farao faldt ned for Moses fødder og sagde, gå venligst. Dette er vil ske i dag. Du vil se det. I alle verdens lande hersker døden i enhver husstand, ingen kan stoppe den. Det vil være en tragedie i dit hjem. Det er værre, hvis du går ud. Hvor går du hen? Dette er hvad der vil ske. Bemærk. Vi er Guds folk, Etiopian Teo-Ørklad Families, vi fejrer vores uafhængighedsdag uden bekymringer eller tanker. Fordi vi er omgivet af ild. Abrahams treenighed vi stoler på og jomfruen Maria stoler vi på, også takker vi dem. Vi synger med glæde. At tigge os,
Hvordan krydser du dødens helvede, der hersker i dit hjem, ved din dør, overalt? Du vil se opstandelsens brudgom glæde sig, som Gud elsker, redder og forherliger, men du kan ikke nå ud til dem. Midt regerede døden over jer alle. Dette er, hvad der vil ske. Dagens generation, hvad godt er der for dig? Dit sølv vil ikke redde dig, din bygning, din hule, dit tårn, din vagt, din pistol, din tank, din jet og dit skib. Alt dette vil være støv. Hvem vil redde dig? Jeg fortæller dig alt, hvad der vil ske. Tiden er inde. En generation, du ikke hører. Da denne meddelelse udarbejdes i dag, har vi ikke allerede rådgivet dig med vores forskellige udsagn og lærer. Har vi ikke fortalt dig det? Når vi giver råd til vores børn, til vores lyttere, du, den arrogante, stolede på din far, div, den gamle slange, den falske profet og spottede os. Fra leder til leder, fra religiøs leder til troende, griner I ikke alle sammen. Når vi ser døden dække dig, bekymrer os om at tage din sjæl ud, det er resultatet af dit arbejde mere en overraskelse, ved, at vi ikke forstår dig, undtagen at undre os over Guds retfærdigdom. Så dem, der kom foran dig i dag, vi kan forsikre dig om, at de vil blive gjort hurtigt. Må han give dig udholdenhed. Hvad vil der være tilbage på jorden? De, der er nyttige ting for menneskelivet, vil forblive, men det må ikke være skadeligt for det åndelige liv. Men du vil dø ved at efterlade al din opbevarede formue til opstandelsesfolk. Hvem er kejser Theodos? Til hvilket formål tænkes han den almægtige Gud? Hvor er det? Hvad vil han udføre? Hvor regerer han? Hvilken stat vil han herske? Hvem afslører denne sandhed? Hvad sagde fædrene om denne konge? Af figure af Jesus, af gedelige fjerketer, af de sande oriel, af sabelags profeti, af sinoder og i andre bøger om kejser Theodos er nævnt. Det er åbenbart at sige Guds ord, som mange endnu ikke har forstået. I dag er der mange mennesker på YouTube, Facebook og andre sociale medier, der taler om kejser Theodos på forskellige måder. Også der er mennesker dristigt imod, at en sådan konge ikke vil komme, er dem, der ofte gift med kættere. For det første vil vi se på den almægtige Guds ord i Esajas 49. kapitel og komme til resten af ideen. Den almægtige Guds ord siger, hør, øer, til mig, og hør, I folk langt fra. Herren har kaldt mig fra livmoderen, fra min mors tarm omtalt det han mit navn. Og han har gjort min mund som et skarpt sværd, i skyggen af sin hånd skjulte han mig og gjorde mig til en poleret skaft, i sin krukke skjuler han mig, og sagde til mig, du er min tjener, Israel, i hvem jeg vil blive herliggjort. Da sagde jeg, jeg har arbejdet forgæves, jeg har brugt min styrke til intet at forgæves, alligevel er min dom hos Herren og mit arbejde med min Gud. Og nu, siger Herren, der dannede mig fra livmoderen til at være hans tjener, for at bringe Jakob tilbage til ham, skønt Israel ikke er samlet, skal jeg dog være herlig i Herrens øjne, og min Gud skal være min styrke. Og han sagde, det er let, at du skal være min tjener for at oprejse Jakobs stammer og genoprette de bevarede af Israel. Jeg vil også give dig et lys til hedningerne, så du kan være min frelser for jordens ende. Så siger Herren, Israels forløser og hans hellige til den, som mennesket foragt, til den, som nationen i afskyr, til en herskers tjener, konger skal se og stå op, også fyrster skal tilbede på grund af Herren, er trofast og Israels hellige, og han skal vælge dig. Så siger Herren, på en behagelig tid har jeg hørt dig, og på en frelsens dag har jeg hjulpet dig, og jeg vil bevare dig og give dig til en pagt mellem folket, at oprette jorden og lade af det øde hav, for at du kan sige til fangerne, gå ud for dem, der er mørke, vis jer. De skal føde på vej, og deres græsgange skal være på alle høje steder. De skal ikke sulte eller tørste, hverken varme eller sol skal slå dem, for den, der har barmhjertighed over dem, skal føre dem, selv ved vandkilderne skal han lede dem. Og jeg vil gøre alle mine bjerge til en vej, og mine veje skal ophøjes. Se, disse skal komme langt fra, og se, disse fra nord og fra vest, og disse fra Sinens land. Syng, o himmel, vær glad, du jordbryder udsang, o bjerge til Herren trøster sit folk og vil være barmhjertig over hans trængte. Men Sion sagde, Herren har forladt mig, og min herre har glemt mig. Kan en kvinde glemme sit sugende barn, så hun ikke skal have medfølelse med sin skøde søn? Ja, de glemmer måske, men jeg vil ikke glemme dig. Se, jeg har gravet dig på mine håndflader, dine mor er altid foran mig. Dine børn skal skynde sig, dine ødelæggere og de, der ødelagde dig, skal gå ud af dig. Løft dine øjne rundt omkring, og se, alle disse samler sig og kommer til dig. Så længe jeg lever, siger Herren, skal du klæde dig med dem alle som ætterne er mænd og binde dem på dig, som en brud gør. Så dit øde og dine øde steder og dit ødelæggelsesland skal endnu være forsnævret af beboerne, og de, som slugte dig, skal være langt borte. De børn, som du skal, efter at du har mistet den anden, skal igen sige dine ører, stedet er for trangt for mig, giv mig plads, så jeg kan bo. Så skal du sige dit hjerte, hvem har født mig disse, da jeg har mistet mine børn og er øde, en fanger og flytter frem og tilbage, og hvem har opdraget disse? Se, jeg blev alene, disse, hvor havde de været? Så siger den hader Herren, se, jeg løfter min hånd til hedningerne og sætter min standard for folket, og de skal bringe dine sønner i deres arme, og dine døtre skal bæres på deres skuldre. Og konger skal være dine ammende fædre, og deres dronninger dine ammende mødre,
De skal bøje sig for dig med deres ansigt mod jorden og slik støvet af dine fødder op, og du skal vide, at jeg er Herren, for de skal ikke skamme sig, som venter på mig. Skal bytte tages fra den mægtige eller den lovlige fangeret? Men således siger Herren, selv de vældige fanger skal tages bort, og de frygtelige byttedyr skal udfries. 10. Jeg vil kæmpe med dem, der kæmper med dig, og jeg vil frelse dine børn. Og jeg vil give dem, som undertrykker dig, føde med deres eget kød, og de skal være beruset af deres eget blod som er sød vin, og alt kød skal vide, at jeg, Herren, er din frelser og din forløser, Jakobs mægtige. Hele Esajas kapitel 49 handler om den etiopiske kejser Teodros, om Etiopiens opstandelse. Det fortæller os også om tanken hos dem, der kaldes i Israel af deres kød og Gud. Vi analyserer ordet i detaljer. I dette tilfælde vil problemet med oprigtig misforståelse blive løst. Deres skyld, deres forræderi, deres urigtige fremstilling af sandheden, du vil skamme dig over frafaldet fra den tidligere slange, den falske profet Ravs disciple og milliarder af verdens mennesker. Du, der sagde, jeg fulgte ikke den apokryfe bog i går. Du, der sagde, at der ikke er nogen opstandelse fra Etiopien, som profeten Daniel sagde, i de sidste dage vil der være meget kundskab. Mennesket vil rejse sig for at undersøge Guds sandhed ved sin visdom. Lad os, trinhedens tjenere, fortælle jer, hvad der er jeres dårlige nyhed, for I har ikke troen til at afsløre sandheden om den almægtige Gud. Et af dine vildledende sprog siger, at vi ikke tror uden for Bibelen. Fordi du er den falske profets skabninger, har jeg givet dig et klart og tydeligt ord af profeti fra Bibelen, som du tror på. De profetier fra patriarkerne, som du har afvist, er stadig gyldige. Lad os se på konsekvenserne ordet siger, hør, øer, til mig og lyt, folk, langt fra. Dets implikation er, øerne betyder lande og regeringer. Gud siger, at du skal lytte til alle Adams efterkommere, som var spredt over hele jorden. Ordet siger, Herren har kaldet mig fra livmoderen, fra min mors tarm omtalte han mit navn. Og han har lavet min mund som et skarpt sværd. Dets implikation er, Gud skabte enhver skabning for hans ære og for hans karakter og liv og hans vilje, og han skabte ham over alt i henhold til hans skæbne. Han vil også vandre på jorden, ligesom den almægtige Guds skæbne er bestemt. Når vi er skabt, når han tillader os at underkaste sig i hans vilje og bo i hans land, har han sat mørket og lyset foran os, så vi kan gå hvor vi vil. Når vi træffer gode valg, får vi en god engel til at guide os. Det sætter os i stand til at lære, som Gud vil have os til, fordi vi har valgt det gode. Den, der vandrer ved Guds vilje, lærer sig af Gud. For hans formål og vilje vælger Gud mennesker fra menneskeheden til sin tjeneste. Kong David blev valgt af Gud og fik den til at tjene sit formål. Kong David, som forstod hvad Guds vilje og hensigt var, sagde, mens jeg stadig var min mors gød, blev jeg kendt af dig, før jeg blev blandet af ben og blod, Gud kaldte ham ud af livmoderen til et bestemt formål. Guds valg blev således truffet inden kong David blev skabt. Før alle profeterne og apostlene var forenet i deres mors liv, har han valgt dem til sin plan. Han lavede sin valgte som et skarpt sværd. De rystede verden med deres ord, fordi Gud er Helligånden, der arbejder i deres kroppe, i deres tunger. Ordet siger, i skyggen af sin hånd skjulte han mig og gjorde mig til en poleret skaft, i sin kukker skjulte han mig. Dets implikation er, i dag hører du Guds ord om dom, hans irettesættelse gennem meddelelserne i Etiopien af verdens lys. Men du som er ikke Guds tjener personligt, hvorfor? Fordi han gemte mig, indtil timen kom. Han har gemt mig i over 15 år. I denne, du har brug for at kende Guds måde at arbejde på. Ordet siger, og sagde til mig, du er min tjener, Israel, i hvem jeg vil blive herliggjort. Da sagde jeg, jeg har arbejdet forgæves, jeg har brugt min styrke til intet at forgæves, alligevel er min dom hos Herren og mit arbejde med min Gud. Dets implikation er, Gud taler tydeligt til hvem han har valgt, han siger, du er min tjener. Den almægtige Gud er jeres på grund af alt det gode, han har gjort i dette valg den kar. Mit folk, jeg er virkelig overrasket, når jeg siger dette ord, ordet var mit hjerte, dette er det ord, som jeg plejede at formidle i mit sind, jeg har arbejdet forgæves, jeg har brugt min styrke til intet at forgæves, alligevel er min dom hos Herren og mit arbejde med min Gud. Da jeg udtrykte denne sandhed, havde jeg en fornemmelse af, at jeg skrev ordet. I denne besked vil jeg ikke tale om mit eget liv og lidelse, den, der ønsker at vide, han kan spørge den almægtige Gud, hvis du ikke skynder dig, vil det hele blive afsløret, du vil høre det, fordi der ikke er noget tilbage fra at gå ud til lyset. Personligt vil jeg ikke tænke over, hvor jeg kom fra. Når jeg tænker på det, bliver jeg så nervøs, at jeg ikke kan klare det, så jeg er nødt til at springe det over. Min belønning og dom er stadig i Guds hænder. Som I alle ved, begyndte kampen med den falske profet, den gamle slange, der regerede over verden og styrede verden, som den ville, i min barndom. Uden at jeg var klar over min sjæl, blev djævlen forsøgt at ødelægge mig på så mange måder. Jeg led ikke med min vilje. Forlad alt andet, fra det øjeblik, jeg blev befalet at overbringe beskederne til dig, det var ikke let at nå meddelelserne til dig under hver besked. Der er betalt en tung pris, som jeg ikke vil beskrive i dag. Djævlens strategi for angreb er mange. Selvom vi gik forbi Guds kraft, blev vi meget såret.
Som enkeltpersoner som familie har jeg betalt den højeste pris for det. Jeg gav det hele mit liv. Mange søger jer, rigdom og rus, dette er kødets ønske. Men for dem, der forstår sandheden og elsker Gud, giver det ikke mening. Alle deres ønsker hviler, når ondskabet i denne verden snart er væk, og når de går til deres forfædre i paradis. Med hensyn til den smerte og lidelse, jeg har set i mit liv, det gjorde mig meget trist at bo på denne jord. Selv hvis jeg bliver, kan jeg kun gøre det for Guds vilje, for hans ære, for hans herlige navn og for min tjeneste for ham. I dag lever jeg, trinighedens lave for at tjene ham, adlyde ham, gøre hans vilje og gøre min mors, jomfruen Marias vilje. Bortset fra det tilfredsstiller intet mine ønsker. Jeg vil afslutte mit løb, da jeg lod andre folkeslag tilbede min Gud, når jeg ser, hvornår Guds vilje er sket, og den almægtige Gud er blevet rost af alle mennesker, det er alt min kompensation. Jeg har ikke noget ønske fra denne verden. Jeg har intet at bekymre mig om min krop. Selvfølgelig kan du blive chokeret over det, du hører. Hele verden vil regere ved mig, jeg er forgæves, bare skrald. Jeg er mindst af jer. Men han skjulte mig nådigt med sin barmhjertighed, han har dækket mine skammelige synder, han betalte en dyr pris for mig, igen besluttede han at placere mig et sted, der ligger over hjernens fantasi, siden jeg hørte dette, jeg lavede et stærkt argument i mange år med den almægtige Gud, Jesus. Jeg fortalte ham, dette er uden for mig, og at jeg ikke er egnet til det, han sagde, nej. Jeg spurgte også min mor, jomfruen Maria. Hun sagde, nej. Men fordi tiden afslører alt, er det ikke bedre at tale for meget. Lad os gå videre til det næste ord. Ordet siger, og nu, siger Herren, som fra min skød formede mig til at være hans tjener, for at bringe Jakob tilbage til ham, skønt Israel ikke er samlet, skal jeg dog være herlig i Herrens øjne, og min Gud skal være min styrke. Og han sagde, det er let, at du skal være min tjener for at oprejse Jakobs stamme og genoprette de bevarede af Israel. Jeg vil også give dig et lys til hedningerne, så du kan være min frelser for jordens ende. Så siger Herren, Israels forløser og hans hellige, dets implikation er, som du kan se, den almægtige Guds ord, i dag er du forvirret over, hvem kan Teotros er. Så vel, dette er sandheden for dem, der siger nej. Find ud af hvorfor han blev kaldt, hvem der kaldte ham, som udnævnte ham. I hører alle, når vores Herre Jesus opmuntrer ham, at det er meget let for Gud, som er vanskeligt og dødbringende for ham. Ordet fortsætter, til den, som nationen i afskyr, til en herskers tjener, konger skal se og rejse sig, også fyrster skal tilbede på grund af den trofaste Herre og Israels hellige, og han skal vælge dig. Dets implikation er, over hele verden for dem, der er slave overherskere, Guds retfærdige dom, den sandhed, som Gud afslører, alle kongeriger, at de chokerer dig, med deres ødelæggelsesproces ved de alle bøjer sig for kejser Teotros, villigt eller indvilligt. Dette er hvad ordet fortæller dig. Ordet siger, så siger Herren, i en acceptabel tid har jeg hørt dig, og på en frelsesdag har jeg hjulpet dig, og jeg vil bevare dig og give dig til en pagt mellem folket, grunde jorden for at lade arve i arve, arve, for at du kan sige til fangerne, gå ud for dem, der er mørke, vis jer. Dets implikation er, Gud forsikrede ham om, at han havde beskyttet, lyttet og beskyttet sin tjener midt i store trængsler. Bemærk. Det siger, at han etablerer jorden, han har befalet sin tjener at genoprette det, der var tabt, og det, der var tabt. Derefter siger ordet, så du kan sige til fangerne, gå ud, for dem, der er mørke, vis jer. Semikolon kongens første opgave var at afsløre fængslen, der var blevet fængslet, forfulgt, forfulgt af djævlen og forfulgt for deres ortodokse teorihed og tro. Gud siger derefter, giv dig til en pagt mellem folket, så Gud har givet kongen til sit folk, ligesom han lovede. Ordet siger, de skal føde på vej, og deres græsgange skal være på alle høje steder. De skal ikke sulte eller tørste, hverken varme eller sol skal slå dem, for den, der har barmhjertighed over dem, skal føre dem, selv ved vandkilderne skal han lede dem. Og jeg vil ikke gøre alle mine bjerge til en måde, dets implikation er, han fortæller os, at i de kommende gode tider i opstandelsen vil han lede sit folk gennem sine tjenere, og han vil være sammen med dem og fjerne forhindringer. Ingen er større end et bjerg, den almægtige Gud har lovet, at han vil fjerne det hele og gøre sin vej. Den falske tro fra kræfterne i dagens bjergregeringer vil blive udryddet. Det her er sandheden. Ordet siger, om mine motorveje skal ophøjes, dets implikation er, alle Guds retfærdigdomme for alle dem, der blev kaldet til hans opstandelse på det tidspunkt, alle veje fører til fred, velsignelser, kærlighed, glæde, Gud vil blive tilbedt af et helt hjerte, et helt sind, en hel sjæl. Det vil være en strålende, ophøjet tid af lys. Ordet siger, se, disse skal komme langt fra, og se, disse fra nord og fra vest, og disse fra Sionens land. Syng, o himmel og vær glad, du er jo opbrudt ud i sang, o bjerge, og sig Herren trøster sit folk og vil være barmhjertig over sine elendige. Dets implikation er, i de kommende dage, i opstandelsen, vil de komme til Etiopien for at trøste fra alle dele af jorden. Gud trøster alle, der er frelst fra Guds vrede. Fordi, han har barmhjertet sit folk, himlen og jorden og kongedømmen over er glæde på grund af Guds retfærdigdom. Dette er hvad der vil ske. Ordet siger, men Sion sagde, Herren har forladt mig,
og min herre har glemt mig. Kan en kvinde glemme sit sugende barn, så hun ikke skal have medfølelse med sin skøde søn? Ja, de glemmer måske, men jeg vil ikke glemme dig. Se, jeg har gravet dig på mine håndflader, dine mor er altid foran mig. Dine børn skal skynde sig, dine ødelæggere og de, der ødelagde dig, skal gå ud af dig. Dets betydning er, dette ord taler for dem, der kaldes i Israel af deres kød. I den kommende opstandelse, Israel som beskrevet i meddelelsen 3, hun får ret til selvstyre under Etiopiens verdens lette regering. Ved at gribe hendes folk, der er undsluppet hans røde, som en yngre etiopisk søster trøstes hun af den åndelige ledelse af den etiopiske ortodoxe teorihed og spirituelle administration. Gud om de tidlige profeter, apostler for deres liv, som de betalte for ham, de blev født og elskede af Gud som hans folk. Selvom de benægter ham, selvom de forrådte ham til døden i et stort frafald, omvender de sig stadig ikke, men da den almægtige Gud besøgte verden i den sidste time, syntes han synd på sit folk. Han huskede de tidlige dage fra Abraham, Isak, Jakob, grundlæggerne til Moses, Elias og David. Sådan fik Israel sin chance. Ordet siger, løft dine øjne rundt omkring, og se, alle disse samler sig og kommer til dig. Så længe jeg lever, siger Herren, skal du klæde dig med dem alle som ætterne af mænd og binde dem på dig, som en brud gør. Til dit øde og dine øde steder og dit ødelæggelsesland skal endnu være for snævret af beboerne, og de, som slugte dig, skal være langt borte. De børn, som du skal, efter at du har mistet den anden, skal igen sige i dine ører, stedet er for trangt for mig, giv mig plads, så jeg kan bo. Derefter skal du sige i dit hjerte, hvem har født mig disse, da jeg har mistet mine børn og er øde, en fanger og flytter frem og tilbage? Og hvem har opdraget disse? Se, jeg blev alene, disse, hvor havde de været? Dets implikation er, Gud er fast og stoler på sit ord. Når Etiopien huskes af Gud, det repareres i sin helhed. Når den almægtige Gud husker Etiopien, vil han gendanne alle hendes ting, der mistede, alt fortvivlet, at hun er blevet forfulgt. Alt øde vil blomstre, Etiopien vil være komforten for hele jorden. Så meget som hendes land er fyldt, vil hun være fuld af opstandelsesbrudormi. Dets territorium vil være stort. Desperat Etiopien, mennesker vil blive født fra den ortodoxe teorihed og tro igen for hele verden, de vil være som smykker til hendes herlige. Ordet siger, så siger den herre Herren, se, jeg løfter min hånd til hedningerne og sætter min standard for folket, og de skal bringe dine sønner i deres arme, og dine døtre skal være bæres på deres skuldre. Og konger skal være dine ammende fædre, og deres dronninger dine ammende mødre, de skal bøje sig for dig med deres ansigt mod jorden og slik støvet af dine fødder op, og du skal vide, at jeg er Herren. Dets implikation er, når Gud siger, jeg vil løfte min hånd over for nationerne, ved at sætte min hensigt mod mit folk, i god periode i løbet af reparationsperioden, det indikerer, at ikke jøderne vil blive kaldet til sandheden, og at Gud vil kalde dem til det land, hvor hans åbenbaring er, Etiopien. Ordet siger, for de skal ikke skamme sig, som venter på mig, dets implikation er, de, der venter på mig, skal ikke skamme sig. Forstår du virkelig implikationerne af dette ord? Ja. Jeg tror, at en person med god samvittighed vil bemærke det. Etiopien er et land med teorihed og ortodokse tro, et land der elsket af Gud. Et land hvor mennesker med stærk tro bor. I lang tid, hun havde ventet forhåbentlig på sin frelser, Jesus og hendes mor, som den pagt, der blev givet til hende. Fædre og mødre, de arvede denne sandhed for deres børn, og de hilste den med håb og gik til himlen. Guds familie, børn af jomfruen Maria, den store profet Esajas levede før vor herres fødsel. Etiopiens store løfte, det store håb for fremtiden, blev åbenbaret for ham af den almægtige Gud, havde optegnet denne pagt i sin profetiske bog. Da tiden kom, kom Gud og afslørede sit ord og mysterium. At Etiopien er et land med løfter, meget få mennesker, der troede og forstod denne sandhed, ventede uden fortvivlelse, de stod med fuld tro på, at Gud vil få det til at ske en dag. Vi, budbringere, har også set frem til det. Gud, den almægtige, skuffer i dem, der stoler på ham. Det her er sandheden. Dette er håbet, som jeg fortæller dig i dag, du har nået det. De, der ikke tror foragter Gud, de, der siger, at Gud ikke kan dømme og frelse, de vil se ham, når han fejrer dem væk med sin retfærdige dom. Fordi, de narrede af ordet, de har ændret sandheden til løgne, de troede på falsk tro, de har ødelagt dem, der virkelig står, de har bukket sig ned for djævlen og dragen og den falske profet. De har afvist sandheden og åbenbaret Johannes åbenbaring 20. De har udfordret og forfulgt det sande folk. De har modet modsat sig budskabet Etiopien verdens lys, som det har udtrykt Etiopiens håb. I dag, hele kapitlet i Esajas 49, som beskrevet ovenfor, hvordan kan du benægte det? Fordi, du er altid børn af den falske djævel, og du kan prøve at begå en synd, fordi du er en løgner. Men jeg vil forsikre dig om, at den ene ting, der er ingen tid, det er overstået. Du er sent på den. Nu er alt fyldt foran dig. Der er ingen indgang. Der er intet skjulested. Det er overstået. Ordet siger, skal bytte tages fra den mægtige eller den lovlige fange ret. Men således siger Herren, selv de vældiges fanger skal tages bort, og de frygtelige byttedyr skal udfries.
Sig, jeg vil kæmpe med dem, der kæmper med dig, og jeg vil frelse dine børn. Og jeg vil give dem, som undertrykker dig, føde med deres eget kød, og de skal være beruset af deres eget blod som er sød vin, og alt kød skal vide, at jeg, Herren, er din frelser og din forløser, Jakobs mægtige. Dets implikation er, fordi verden i dag er fuld af stolthed, lytter den ikke. Selv hvis andre, der er bedre for os, taler vis, vil de ikke lytte, fordi de er magtfulde. Vil et fattigt land tage det, det ønsker fra USA, Rusland eller det forenede kongerige? Utænkeligt. Vi kan ikke forestille os et tredje verdens land, et afrikansk land, der siger, at jeg vil kæmpe mod Europa og kæmpe mod alle supermagter. Men det er klart, at denne sandhed antages af alle nutidens mennesker. Hvad er overraskende, denne sandhed vil vende om. Hvordan kan det være? Ja, den kan. For den der siger, at det ikke kan, for det er muligt med Gud. Bemærk, at de mægtiges fanger vil blive taget væk. De vil være fri fra superkræfternes hånd. Fangerne vil imse de fængsler de tyranner i denne alder vil flygte. Det her er sandheden. Mine folk, vær opmærksom. Du vil se sandheden foran dig i aktion. Alle dagens ledere, der har været en sjov af Guds ord, vil blive fortæret af ild. Verdens supermagter, du vil frigøre dem, du plager på jorden, uvilligt. Når du fortæres af ild, når du beder om døden, så gør du mere end hvad der kræves af dig. Foran Guds elskede Etiopien vil du blive støvet, du vil blive foragtet og ydmyget. Uanset hvad du stoler på, vil alt, hvad der er kilden til din stolthed, straks være som røg foran dig. Fordi du er i krig med Etiopien. Denne handling er en konflikt med Gud. Dommens ord, der beskriver sværhedsgraden af din lidelse, vil spise dit kød og drikke dit blod som vin. På denne måde vil alt kød se det. Du ved da, at etiopisk medicin er Gud den almægtige. Mit folk, Esajas profeti gør meget klart om kejser Theotros, hvordan Etiopiens opstandelse vil se ud, og hvordan den vil finde sted. Og det står ved din dør for at udføre. Efter at denne meddelelse er frigivet, befaler den almægtige Gud, at alle handlinger skal udføres. På dette tidspunkt, hvor vi i dag, når jorden rystes af løgn morgen og aften, på et tidspunkt, hvor unge og gamle var afhængige af tv, et af de aktuelle emner, der dækker sociale medier, YouTube, Facebook osv. Samtidig var spørgsmålet om kejser Theotros afgang og ankomst et stort emne. Nogle er imod den etiopiske opstandelse i betragtning af den nuværende situation og den globale uro, nogle går imod profetiens ord og prøver at behage dagens herskere. Nogle prøver endda at tjene mange penge på YouTube ved at tilbyde noget nyt. De fleste af dem er lydige imod djævlen, fordi de hørte fra deres herrer, at deres opfyldelse ville komme, de prøver meget på at forhindre folket i at høre sandheden og vildlede dem. Ligesom de siger, at kongen her, med henvisning til forskellige profetibøger, der er så mange sider, der taler om hans oprindelsesland, hans destination, hans fødested. Som de sagde, henviser mange til bogen Figaro Jesus, der findes i England, de gør folket forvirret og fortolker det som de vil. Fordi taler jeg med for den moderne mand, han lytter til løgne blandet med nogen for sandheder og hører uden at vælge alt. Således forvirrede han. Frafaldende moderne herskere og regeringer såvel som frafalden tro på djævelens falske profet, de forsøger at fordreje denne sandhed, overdøve den og forkert præsentere den. Den frygtede verden og også føreren af dem djævlen, den tidligere slange, dragen og den falske profet er godt klar over dette faktum. De forstår sandheden. Bemærk. De er de herskere og herskere, som djævlen har oprettet på jorden, som djævlen har afvist Gud, som djævlen ønsker at vælte den almægtige Guds rige, og som har kæmpet for at gøre denne drøm til virkelighed. Så de kæmper stadig. Der er ikke noget sted i himlen for dem. De besejrer og pakkes op og kastes til jorden. I dag er deres jordiske fæstning ved at bryde sammen. Gud vil blive herliggjort i landet af sine trofaste tjenere. Her ser vi ham indgået i en hård kamp, fordi denne sandhed er ved at blive slugt. Det må være. Men de ønsker ikke, at dette skal ske. Fordi det er slutningen på deres eksistens. Ikke kun det, for de, der ikke tror, kæmper mod Gud, som skabte os og dem. Ikke overraskende, hvis de er overvældet af chok for Gud vil blive herliggjort i deres land. Denne sandhed vil oplyse jorden, der var i mørke. Hele skabelsens herre skal herliggøres i sin retfærdige dom på jorden og himlen. For Gud er en retfærdig dommer. Så når kejser Theodros helviser Guds magt, hvordan vil herskeren i dette mørke modtage ham? Kejseren vil også, at de ikke vil acceptere ham med en lykkelig ceremoni. Hvilket fællesskab har mørke og lys? Kongen kom for at opfylde Guds vilje, som skabte ham, for at være på vagt overalt på jorden for det herlige navn fra Gud. Så hvis de vil ødelægge det, skal det være for dem. Alligevel, deres kamp er ikke let. Djævelens visdom har ikke taget væk, det er klart, at han udtænkte mange planer for at ødelægge den. Så vær ikke overrasket over kaoset. Når Guds sandhed åbenbares, har alle mørkets kræfter ingen plads og ingen ende, og fjenden er meget forstyrret. Mit folk. Hvad vil en person i mørket, hvis andre gør hvad de vil have på ham? Han ventede. De gør hvad de vil. Det her er sandheden. Som du kan se i dag, har djævlen mørklagt verden fuldstændigt og kastet den i et hav af synd. Folkedrab, krig, grænsekrig,
sektarisme, krig og religion. Som af alle ved, kæmper verden med hinanden ved at opdele dem i to dele i overensstemmelse med djævelens plan. Fordi de er underlagt hans vilje, adlyder de hans befalinger. Alle regeringers ønsker er, at jeg vil bringe bedre fred og velstand til demokratiet, satans retfærdighed. Din metode er bedre at gøre dette. Nej, det er bedre, fordi de er organiseret af djævelen på denne måde. De har noget her ved at kæmpe med hinanden i to senere år. Djævelens drøm er jo at dekoreret, da han gjorde verden dyster. Hans drøm er gået i opfyldelse og kører milliarder. Hvis mennesket kender sin skaber, går det i overensstemmelse med sin vilje, elsker og adlyder sine befalinger, så er han kommet ind i lysets verden. Hvis han forstod Guds vilje, hvis han ved, hvad han vil vinde ved at leve i det, er han virkelig glad for, at han vil blive nået til fremtidens lys, og han vil blive trøstet, han vil være arvingen til riget og til jordens og verdens kommende velsignelser. At vide dette, har djævlen kæmpet hårdere for at forhindre det der at ske, også han gør det nu. Oprør er voldsomt, i dag dør menneskeheden som et blad. Menneskeligt blod flyder som en strøm, ifølge djævelens plan. Der er ingen afbrydelse. Hvor meget uskyldigt blod er der udgivet i vores land? Hvor mange fattige døde? Hvor mange huse blev ødelagt? Hvor mange døde af sult og krig? Hvor mange blev dræbt af deres frø? Hvor mange af hans teorier og lovbevisninger blev knust? Ser du det ikke tydeligt? Kan du ikke se, hvad den etiopiske regering, styret af den gamle slange, dragen, den falske profet, gør for at tilfredsstille djævelens ønsker og ødelægge sandhedens vej? Skamløs regering. Han accepterede svig, bedrag og taktik, som god viden. Hans mundsmør, hans hjertekniv sådan en leder, den djævel, der søger at ødelægge os, har plantet til os, hvor mange fattige i Asubia døde på grund af deres race. Hvor mange af teorihedens overbevisninger blev ødelagt. Hvor mange af vores kirker blev ødelagt og brændt. Hvor mange blev forfulgt. Hvor mange blev der arabisk legetøj. Hvor mange bestræbelser er der gjort for at ødelægge vores land. Hvorfor er Etiopien er blevet centrum for alle ødelæggelse? Det er klart og utvetydigt. Den gamle slange, dragen, den falske profet, svindlerne, der fremskynder deres drømme og løber, det er fordi trinighedens slaver, som Gud har bemyndiget, vil rejse sig fra Etiopien, som er jomfruen Marias arv. Vores fjendes død er også meddelt fra dette meget hadede Etiopien. Etiopien er elsket og udvalgt af Gud. Hele sit liv har hun æret sin Gud, et folk, der praktiserer den tilbedelse hele hjertet, den er der stadig. Denne sandhed, dette lys, han fik djævlen til at bære sin dødsdom. Etiopien er et land, hvor trinighedens herlighed afsløres og roses. Hvad mener vi med det? Ja. Den trinige Gud, skaberen af al skabelse, skaberen af alle ting, skaberen af det synlige og det usynlige, skaberen af jorden og himlen, han, der elskede os og skabte os i sit billede, hele skabelsen i himlen roser ham hele tiden, både dag og nat skal jorden rose ham. Når alle skabningerne ovenfor roser ham, er det kun mennesket, der har gjort oprør. Det er fordi djævlen, som kastede sin herlighed af himlen, blev kastet ned på jorden, i stedet for at benægte og fordømme denne oprørske fjende, han afviste skaberen og blev et emne for djævlen. Semikolonen stærkt om at komme til hans dør, fordi han ikke lyttede til råd eller i rette sættelse. Når dette er gjort, hersker vores teorihed tro og skinner som solen, den verden, hvor treenigheden Abraham, vores jomfru mor, vores hellige fædre, vores mødre, magterne vil blive rost, vil blive skabt. Gud helgen vil være dens guide. Som en uendelig strøm roses den almægtige Guds navn dag og nat. Trinighedens herlighed vil også dække jorden. Alle hans tjenere, som han elskede, vil være klædt i hvide klæder og blive herliggjort med ham. Det er det vil ske. Derfor nævner vi først omstående ord mange gange. Etiopien er jomfruen Marias arv. Ja, hellig mor, og hendes herlighed højt i himlen, mor til vor frelser Jesus, dronning, og dronningen af jorden, også Gud har givet sin elskede Etiopien som arvedryk. Etiopien er også det land, hvor jomfruen Marias ære afslører roses. Det beviser klart, at hele verden ikke kan reddes uden jomfruen Marias forbøn og moderskab. At treenigheden gav velsignelse, barmhjertighed, sundhed og lang levetid gennem jomfruen Maria kærlig forbøn, en generation der vidste dette, denne sejrende generation er også patriotisk for teorihed O, og han kalder hende min mor, han er meget opmærksom på hendes værdighed, ovenstående erklæring forsikrer at se om dette. Etiopien er verdens lys. Ja hun er. Hele verden foragtede hende. Du foragtede ortodokse teorihed. Den betroede tro på hendes Gud, apostlene og profeterne knuste deres knogler og udgød deres blod for hende, den tro, at den almægtige Gud elskede og respekterede, du havde teorihed og kæmpede mod hende. Selvom vores fjende, djævlen, kontrollerer hele verden, kunne du ikke være i stand til at ødelægge Etiopien. Så hun stod fast i døren til det, du brændte, stolede på sin Gud og vandt hele denne tid. Hele verden har fået fangenskab. Efter min forståelse er det gået 15 år siden den almægtige Gud valgte Etiopien til at være verdens lys. Så vi gør altid denne sandhed kendt i alle vores handlinger. Etiopien er verdens hersker. Ja hun er. Vinderen af den etiopiske ortodokse teorihed og kirke. Mit folk, Gud skabte denne jord for os at leve som gæst.
Etiopien boede i, med tillid til Guds ordinancer og love. Hun er gået i skyggen af døden, på grund af dette blev hun elsket, hadet og belønnet af den almægtige Gud. Så hele verden har givet hende som fange. Etiopien bestyrer verden gennem Etiopiens verdenslette regering ved at gøre Etiopien til det centrum. Sandheden beskrevet ovenfor vil gå i opfyldelse over djævelens grave og hans laver. På grund af dette, djævelen blev ophidset, fordi han bekræftede, at denne sandhed var sand. Dette er et must. Det skal gøres. Det vil ske, for det er Guds sandhed. Så det må være, at djævelen og hans utroskab vil gå til deres grav, og Guds folk tager triumferende ind i opstandelsesverdenen, for at undgå dette, djævelen, de overbevisninger, han har bygget i frafald, kættere, katolikker, muslimer, lette, asiatiske afghaner og OSV, det fik alle dem til at benægte og brugte så mange andre metoder. Der er ingen på jorden, der ikke sælger sin sjæl af hensyn til sin mad til djævelen. Det meste af verden sælges. Han adlød djævelen, fordi hans liv er fyldt, og han skal gøre dette. Således har Gud valgt, æret og salvet sine tjenere på jorden til at udføre hans vilje og befalinger. De bedste ting, der er valgt til dette formål, ved dette, og de satte sig på deres sted. De venter på hans kommando. Som I alle ved, vores frelser Jesus sagde til apostlene, indtil I får magt, må I ikke forlade Jerusalem, I skal bære kraften. Jeg vil sende jer Helligånden, talsmanden. I skal alle vide, at salvede og ordinerede Guds tjenere stadig venter på denne befaling. Du skal vide, at der er 39 konger under kejser Theodros. Du skal vide, at der udover den hierarkiske er der også dem, der er blevet udnævnt til rang af prins og fyrster. Mindst 300 fædre er valgt til at lede den etiopiske teorihed og ortodoxe kirke. De vil blive ledet af den første far. De er forberedt og sad på deres sted, indtil de modtog det herlige præstedømme og modtog magt som apostle. Verden skal vide det. De, der vil krydse op til opstandelsen, skal du forstå. Vær opmærksom. Sandheden er, det ser sådan ud. Især Guds familie, elskede at blive krydset til tidspunktet for opstandelsen. Du er heldig. Så vær tålmodig. Lad dig ikke vilde, mens du lytter til djævelens konstante slæder. Og spild ikke den mulighed, du får. Spildvand kan ikke opsamles, så igen, jeg råder dig til at være forsigtig. Når du går videre til opstandelsen, den jorden vil blive helbredt, vores martyrfædre og mødre vil regere gennem deres børn. Mens de er i paradis, ser de al handlingen. De vil glæde sig over deres Guds retfærdighed, den trofaste dommer, og de roser ham. Den almægtige Gud vil blive æret, han vil regere, og hans tjenere skal klæde ham. De bærer det i deres hjerter og sind. Gud vejleder dem, fordi Helligånden er i deres hjerter. Han fører dem til al sandhed. Der vil det være nogen djævelsk handling i nogle af jordens huller, den vil blive rødret op og kastet. I alle aspekter af jorden vil Gud konstant blive rost. Han vil blive tilbedt. Han vil blive beæret. Jomfruen Maria, de hellige ærkeengle, de hellige martyrer, de ædle fædres mødre vil altid rose. Mit folk, denne sandhed er kommet, så hvor går djævlen hen? Hvor skal han hen, når han hører denne værste nyhed? Guds familier. Mit folk, der stod fast med din pagt. Mange spørgsmål var rejst om identiteten af kejser Theodros. Historien forvrænges af mange forfattere. Dette opnås gennem fjendens, djævelens instrumenter. Det er hans job at ødelægge tillid, at fylde folks hjerter med tvivl. På denne måde, undtagen som beskrevet i denne artikel på dette tidspunkt, ingen kan med sikkerhed sige, at kejser Theodros er her. Med mindre end af vores brødre til Klikidan, der sagde om ham. Til Klikidan sagde, at han så kong Theodros personligt til aften den 21. november siger en Mariamferie i Aksum siger en Mariam kirke, i 2003 etiopisk kalender, ja. Han er den eneste person, der så mig. Mange taler overdrevent om ham på grund af deres oprigtighed eller nysgerrighed. Udover mennesker er der dem, der gjorde ham til engle. Mine folk. Moses, Elias, David og andre var mennesker. Men Gud regerede i deres liv, i alle, hvad han gjorde med dem. Dagens det betyder stadig del dem, som Gud elsker og udpeger, at de vil gøre hans vilje. Gud har oprejst sine trofaste tjenere gennem tiderne. Apostler, profeter, martyrer står respektfuldt for sandheden og passeres med herlighed. De kæmpede mod fjenden med deres åndelige kraft, de har sat deres præg af deres kamp for os. I dag. Hvordan ser denne alder ud? Ja, jorden har ændret sig meget gennem årene. Hun skred frem i sin civilisation. Jorden er blevet en landsby. Der er så meget viden. Vores planet er fyldt med bygninger, biler og fly. Hun vokser på kommunikationsnetværket. Hun er også moderniseret med sin behandling. Jorden blev indsnævret, så hun udforsker rumuniverset. Kilden til den viden og visdom, hun brugte til al denne aktivitet, var Gud, som jeg allerede havde givet den til menneskeheden. Treenigheden breder sig ikke over de gode ting, som mennesket har gjort, men menneskaberen af alle ting fortjener at blive rost og herliggjort, benægtede den mand, der skabte ham i sit billede. Han tilbad skabningen djævlen. Han irettesatte ham og rådede ham. Da den almægtige Gud gav loven fra begyndelsen, advarede han mennesket ved at sige, glem ikke mig og gå ud til afguderne, jeg er en jaloux Gud, jeg er en fortærende ild.
Pas på. Gå ikke vild. Han hed. For ikke at glemme det og miste det, har Gud altid i rette sat mennesker og sine trofaste tjenere, der elsker og adlyder ham. Disse trofaste tjenere er valgt af den almægtige Gud i forskellige alder. Han opfordrede til omvendelse, men, som du kan se, ingen lyttede ikke. Menneskelig stolthed blev en frafald. På grund af hans viden, hans rigdom, hans teknologiske præstationer, hans moderne udstyr, hans hus, hans computer, hans bil, de bekvemmeligheder, han byggede til sin krop, den sagde det lidt, han hang på himlen, jet, skibet, pistolen tanken, fly, fordi alt dette gjorde verden til en landsby, han sagde simpelthen, der er ingen Gud. Jeg kender ham ikke. Jorden er ødelagt. De begik en handling, der ikke er menneskelighed, en hver handling, som Gud fordømmer, sodomisse, homoseksualitet, utroskab, har fyldt verden. Alle disse tilføjes, djævelens drøm, der fornægtede Gud, overtog menneskers plads. Gud er glemt. I stedet hersker djævelen, mørkets hersker, i menneskers hjerter og sind. Gud blev foragtet, afvist og hadet. Den, der kalder Guds navn, er næsten uddød. I hele menneskelivet er dragen, den gamle slange, den falske profet blevet elsket, lyttet til og tilbedt. Og deres mærke er blevet på alle. Abrahams treenighed, der ser alt dette, alle må vide, at hans guddommelighed er ilden, salusé, og at jorden og himlen er værdiløs for ham. Dette skal bekræftes, og i dag forvandles drømmen til handling. Før verden nåede dette trin, fortalte han ham, at menneskeheden før den nuværende tidsalder ville blive fuldstændig ødelagt og ville fornægte Gud. Det skete. Mands stolthed sprang over. Fædre, de har levet og overgået som vidner til sandheden, som de fik fortalt af Gud. De er stadig vidne til dette. Sandhedens vej, retfærdighedens vej er meget smal, den almægtige Gud sagde, kæmp for at komme på denne snævre måde. Den brede vej er meget bred, en stor skare vil følge ham, det er djævelens vej til mørke. Skete dette ikke? Ja, det gjorde mit folk. Så i dag er koppen fyldt, og fjendens lejr er i uro. Jorden er urolig, og der er ingen fred. Sygdom og krigsførelse er uhyret. Naturkatastrofer blev sædvanlige, men ingen blev chokeret over alle disse tegn. Tværtimod er han drevet til ødelæggelse. Beskeder fra Etiopien verdens lys har gjort situationen klar i 15 år og annonceret ankomsten af kejser Theodros og Etiopien sejr over verden gennem sin tro. Beskederne tilskyndede verden til at omvende sig, overgive sig til den oplyste verdensregering i Etiopien og bede skaberen om tilgivelse. Ingen hørte. Han fortsætter og skubber sin stolthed. Så hvad kan jeg gøre? Fordi der er en begyndelse og en ende på tingene, skal vi i dag forklare begyndelsen på slutningen. Den dag i dag har djævlen forsøgt hårdt på at fordreje den gode, gøre Guds sandhed uacceptabel for hele menneskeheden og gøre den til en myte. Han gjorde det virkelig med succes. Menneskets styrker og svagheder er hans kød. Han prøver alt for at tilfredsstille dette ønske. Ved hjælp af denne svaghed var djævlen i stand til at føre ham ud af mørket og bryde Guds lovorden. Langvarig propaganda, fiktion, urealistisk håb, falsk historie blev forkyndt som sandhed. De fleste af Adams efterkommere, pakket ind i en viden maske, gik til deres grav uden at kende sandheden. Fjendens kamp, han lykkedes, fordi han skabte en ugudelig generation, der ikke troede, ikke søgte Guds sandhed og var bundet af hans kødelige ønsker. Gud skabte mennesket i sit eget billede. Manden, der skabte det, han skabte med at give et sind til at tænke, veje ting, forstå, forklare. Han skabte ham ikke som dyr. I stedet skabte han det med værdighed. Han gav ham et sind, der kan skelne mellem godt og ondt, mørke fra lys af dømmekraft. Han skabte ham i sit eget billede. Da han befalede, har alle jordens skabninger underlagt sig ham. Og han befalede det. Den almægtige Gud sagde det, send din hånd til din beslutning om, at dit sind tænkte det gode og det dårlige, mørket og lyset, til det du kan lide. Det har. Som et resultat tager du ansvar. I henhold til dit valg. Der ved du blive bedømt efter dine beslutninger og handlinger. I så fald vil du tilgive dig, hvis du forstår din fejl og omvender dig. Med andre ord, du vil vandre i lyset og frygte mig, for du har tillid til mig. Du har fastlagt sandheden, du har tilbedt mig, du har vendt dig bort fra det onde, du har afvist den, der afviste mig, du har fordømt den, der ikke adlød mig, og derfor er du min trofaste tjener. Så jeg elsker dig. Jeg vil belønne dig, jeg vil retfærdiggøre dig, jeg vil ære dig. Han har sagt til ham, hvis du står i den modsatte retning, hvis du hader mit råd, hvis du forkaster mig og er fyldt med stolthed, hvis du gør mørket til at herske, hvis du gør din Gud til denne verdens hersker, hvis du står for tilintetgørelse, hvis du gør din mave til Gud, hvis du bøjer for din visdom, hvis du ser bort fra den, der skabte dig, hvis du ignorerer mine befalinger, og hvis du vandrer efter dine egne ønsker, dommen vil følge dig, fordi du havde angret for at blive og knyttet til djævlen. Dommen vil afslutte dig. Jeg er en retfærdig dommer. Jeg vil dømme dig efter dine måder. Det her er sandheden. Denne sandhed er blevet åbenbaret for alle Adams efterkommere gennem meddelelsen med titlen Etiopien verdens lys i de sidste 15 år i denne onde tidsalder. Du er blevet fortalt. Du hørte ikke, du har foragtet, du vil ikke blive frelst. Hvad mere kan man gøre?
Verdens befolkning er tæt på 8 milliarder. Af disse, efter min mening, det antages at mindre end 100 millioner mennesker underlægger sig skabers vilje. Alle de mennesker, der dækkede jorden, holdt fast ved djævlen, og de er fortabt. De har ingen måde at vende tilbage på. Som Guds ord tydeligt siger, frelsesvejen, sandhedens vej er meget snæv, hvor, der står, kæmp for at komme ind på denne snævre vej. Men mørket stiger bred, og mange går deri, men de vil omkomme. De vil mislykkes. Her er sandheden. Som et folk, Gud er punktlig. Det er ham, der holder og opfylder sine løfter. I dag, efter 1000 år med tålmodighed, har han besøgt jorden og hele Adams efterkommere sammen med sin mor, jomfruen Maria, og har afvejet menneskehedens fremskridt og ødelæggelse. Som jeg nævnte ovenfor, han bekræftede sin dom i henhold til styrken af menneskets hjerte og hans oprigtighed og ydmyghed, og følgelig om han omvendte sig eller ikke omvendte sig. Fordi det er det faktum, at mennesket handlede som sit valg. Derfor gav han en ordre om gennemførelse til de hellige ærkeengle. Efter denne beslutning og kommando ved du se situationen i verden om dig. Du vil helt sikkert se, hvilken form for ødelæggelse der vil ske i verden. Han forsikler alt, hvad der er profeteret, alt, hvad han har besejlet, alt, hvad han elsker, og alt, hvad han godkender. For den der er i spidsen for tjenesten, dem der vil tjene efter den lette lov, han ordinerede, salvede og gav autoritet med majestæt. Han placerede sin krone på alle dem, der blev ordineret og salvet, startende hierarkisk med den første tjener, kejser Theodrus. Deres magt blev også forberedt. Deres mægtige kraft, som vil blive åbenbaret, når de kom sammen, har forberedt sig. Det er overstået. Over. Det her, der opsummerer emnet om kejser Theodrus identitet og situation, for 12 år siden, den 19. marts 2001 i den etiopiske kalender, er beskrevet i besked 3, sider 87 og 88 til 0. Men i dag gentager jeg det for dem, der ikke forstår eller læser det. Selvom Emperor Theodrus, hele systemet af regeringen er klart beskrevet i denne besked 3. Jeg vil gerne forsikre dig i dag om, at der vil være 21 kongeriger i verden, 21 konger, 1 kejser og 18 konger i forskellige høje positioner. Alle regeringer, alle de første hyrdefædre, har deres centrum, deres sæde her i Etiopien. Deres center vil bygge her. Verdens ledende Etiopien, det bliver et elsket, velsignet land, et land med trøst. Verden vil blive styret af Etiopien. Hele verden vil beskatte til Etiopien. De hviler i skyggen af hendes herlige styresystem. Etiopianisme vil være en stor og kostbar gave, som du kan opnå i en stor åndelig kamp. Kejser Theodrus er søn af en etiopisk ortodoks teorihed. Som han sagde i alle sine breve, han var en fattig, elendig, uddannet og værdiløs mand. Der er dem, der er forvirret over hans valg, nogle har naturligvis svært ved at acceptere det. Af række grunde er der mange mennesker, der tror på sig selv som Theodrus. Dette er intet i fremtiden tilbage fra at blive offentligt, alt vil gå ud i lyset. På den tid vil du forklare den måde, du tænker og tror på den måde, det vil ikke være rettidigt at sige mere. Den kejser og andre fædre her i Etiopien. Fra og med hovedstaden overvåger de situationen ved at flytte alle dele af landet til forskellige formål. På tidspunktet for åbenbaringen hjælper de til venstre af på højre side af Theodrus, der er første og anden stedfortræder, der har titlen som konge, stadig og arbejder sammen med ham i alt sit arbejde. Der er 37 andre i titlen som konge, i fællesskab og enhed Guds Helligånd, de hjælper i alle ting. Hvis der er en ting, bør alle vide, så længe der er moderne kommunikation, på telegram, Johannes åbenbaring 20 side, udsendes den af alle begivenhederne. Det er her kejserens og kongernes stemme høres og afsløres. Derudover er budskabet fra Etiopien, verdens lys i, også tydeligt. Telegrammet er gyldigt, så længe det er tilgængeligt. Intet andet kommer ud af det. Dette er den eneste måde, hvorpå Etiopiens opstandelse, kejser Theodrus og hans lovmænd såvel som de store patriarker i den etiopisk ortodokse kirke vil blive offentligt anerkendt. Hvis du har nogen anden sandhed ud over det, opfordrer vi dig til at fortsætte. Dommerorden vil blive åbenbaret sammen, da dommeren er i himlen og holder øje med alt. På den anden side, jeg har ingen klager af orden, der er imod mig. Hvad jeg siger i dag og i morgen er kun at udtrykke den sandhed og sandhed, som min Gud har lært mig. Så jeg har mindst. Jeg tror, I alle er bedre end mig på alle måder. Men da jeg ikke forstår, på hvilke kriterier han valgte mig, bør alle jer, der er ked af det, spørge den almægtige Gud og jomfruen Maria. Du finder svaret. Jeg siger dette, så du ikke snubler. Da kong David blev valgt af den almægtige Gud, forvirrede Samuel ham, ligesom han ikke behagede sine ældre brødre. Men Herren svarede Samuel og forsikrede ham om, at Gud ser hjertet og ikke ser på det ydre udseende. Det er velkendt, at Herren valgte profeterne, især apostlene, fra et foragtet sted. Jeg har ikke gjort noget for Gud i mit arbejde. Jeg har ikke noget at arbejde for at behage Gud i min opførsel. Jeg antager, at han bare tænkte mig for en ting. Jeg elsker den Gud, der skabte mig, den Gud, der reddede mig fra min værste synd, den Gud, der betragtede mig som menneske, og jeg elsker min mor og jomfruen Maria af hele mit hjerte. En anden ting jeg ved, jeg har ikke gjort noget for at behage ham. Det her er sandheden.
Så, for den der spørger identiteten af kejser Theodos, for den der er forvirret over for ven og fjende. Jeg har forsøgt lidt at gøre dig opmærksom på ovenstående. Når tiden kommer, vil du tydeligt se identiteten på ham og andre, du skal bare være tålmodig. En ting vil jeg sørge for dig, du kan også være i stand til at høre hele sandheden på Telegram-kanalen åbnet af vores søn med titlen Johannes åbenbaring 20. Alle meddelelser er en del af vores beskrivelsen. Hvis alt dette lukkes med lidelsesbyrden, vil vi søge på en anden måde. På det tidspunkt vil vi ikke blive forstyrret, men den frafaldne generation vil blive forstyrret og vil ikke være i stand til at skjule. Et andet spørgsmål, der er mange, der hævder at være kejser Theodros. De taler for meget. Jeg hører også, hvad jeg skal sige undtagen at være overraskende. Selvfølgelig tror jeg, det er godt at være tålmodig og vente på, at den almægtige Gud og Jomfru Maria afslører, hvad det er, når alle går ud i lyset. Her er sandheden for dem af jer, der længes efter sandheden. Som vi har meddelt det, skal du registrere dig hos os, fordi vi tror på det, har vi registreret den, der ønskede. De, der tog et id-kort, gjorde også et godt stykke arbejde. Fordi du tog det til service, vil du bruge det til tiden. Jeg vil forsikre dig om, at signaturen på id er min. Udover min underskrift, du kender i denne 9. besked, finder du i underskrifterne for mine to brødre. Dette er fordi jeg vil have dig til at vide og forsikre dig om, at denne meddelelse blev udsendt under Etiopiens verdens lette regering. Begge mine brødre i anden og tredje rang af kongetitel, jeg forsikrer dig om, at det er kommet ud med samtykke fra os tre med godkendelse og befaling fra Gud Helligånden. Så, vi har afsløret spørgsmålet om at kende sandheden, som er folk sen i dag. For dem, der søger kejserens identitet, har vi forsøgt at forklare os svaret, fordi det er tid. Vi har gjort det klart. For vi lever i en mørketid. Når du fortæller ham om lyset, er det en generation, der forkynder storheden i hans mørke liv. Dette er den generation, der har dækket jorden. Vi forsøgte at fortælle ham sandheden. Men den, der synes at være sov, vil ikke blive hørt, hvis du forsøgte at vække ham. Derfor er vi ligeglade med damen, der fik sin endelige dom. Hvis han ikke bemærker, før hun døde, vælger vi stilhed. Fordi dagen og timen ligger foran os, hvor står han, når ilden dækker ham? Hvor skal han hen med sin stolthed? Lad ham vide dette. Endelig i dette tilfælde, vil identitet eller frafald kun ved vantro eller overdrivelse. Udover det, vi har forklaret dig i dag, kan alle, der hævder at være sandfærdige, fortsætte med at gøre det. Selvfølgelig, når du ser sandheden, skal du forstå, at ligesom du, ulydige Gud, vil der være en retfærdigdom fra både den almægtige Gud og jomfruen Maria. Har en god forståelse. Så siger Herren, forbandet vær den mand, der stoler på mennesket og gør kødet til sin arm, og hvis hjerte viger fra Herren. Jeremia 17 fra nummer 5. Men vær i frygt for Herren hele dagen. For der er bestemt en ende, og din forventning skal ikke afskæres. Ordsprog 23, fra 17 til 18. Åbn portene, så den retfærdige nation, som holder sandheden, kan komme ind. Du skal holde ham i fuldkommen fred, hvis en er hos dig, fordi han stoler på dig. Stol på Herren for evigt, for på Herren vil han have evig styrke. Esajas 26, fra 2 til 4, læs hele Esajas kapitel 26. For så vidt dette folk nærmer sig mig med deres mund og med deres læber ære mig, men har fjernet deres hjerte langt fra mig, og deres frygt for mig læres af menneskers bud, Esajas 29, fra nummer 13. Som du kan se alle fire har ovenstående ord, hvis du fortæller dem i dag, vil de ikke lytte, i stedet for ordet fortalte mig faderen, biskoppen, læreren, lærte, kirkefædre, der hævder at have lærebefalet. De, der gør dette, er blevet en hindring for gode mennesker. Nogle, der hævder at være fader, uden at vide noget om os og uden at læse beskederne, dækkede de med deres egen skyld og fordømmer os for at have fortalt sandheden. Vi forstår, at de har fordømt unge mennesker, der har misforstået noget og afvist dem for sandheden. De gik endda så langt som at vende tilbage til dem, der havde registreret sig hos os, for at få yder, der gjorde det muligt for dem at tjene under Etiopiens verdenslysstyring i fremtiden. De, der gjorde dette, besluttede vi at overdrage dem til Satan og hans hær. Vi har ingen tålmodighed. Det blev besluttet ikke at returnere i det til de unge, der returnerede ilderne. Da de er registreret hos os, kan de fjernes fra registret inden for en måned, så de bør vide, at vi annullerer det, hvis de ikke finder anvendelse på den almægtige Gud inden for en måned ved at anmode om at omvende sig. Da, hvilken politik og tro har blandet for dig, falske troende, du, der skifter lys til mørke og mørke til lys, bemærk, at Gud ikke bliver hånet, han er ikke af politisk spil. For de fattiges tro, som ikke kender sandheden, du kender ikke Guds vilje, du vil kun høre navn. Der er ingen forhandlinger ved tro. Chief lærte Analio Tamron, der holdt deres præstedømme lydfrit, var den sidste formand for den etiopiske ortodoxe teorahed og kirke Scholas konference. Vi vil alle dette. Han var velbevandret i læren og domen i vores tro. Abba Paulus, der på det tidspunkt fandt et tomt hus, væltede synoden og godkendte den lov, der ville gøre sig selv i overlegen i stedet for helgenen. Chief lærte Analio Tamron, der var vidne til sammenbruddet af kirken på det tidspunkt, fordømte patriarken og medlemmerne af synoden af biskopper, der underskrev loven, de bundede deres præstedømme.
Hvorfor? De er blevet afgudsdyrkere. Som et resultat har de opfyldt deres forpligtelse. Så hvordan kan vores kirke blive helbredt uden at bryde loven og handle mod fordømmelsen? I øjeblikket, den patriarkens handling var at udvise og suspendere chief lærd Analiotamo. Faktisk var det patriarken Abune Paulus, der burde have været forbudt. De fyrede den rigtige far, fordi de var politiske fyrer. Denne ødelæggelse er stadig på arbejde, uændret. Som et resultat blev alle kirkens præster fængslet i fordømmelse. De indså ikke deres skyld og korrigerede dem ikke. Så du kan ikke velsigne nogen. For dem, der kender denne sandhed og siger, at det ikke er et problem, vil de se resultaterne i fremtiden. Fra tro skabt af djævlen, katolicisme, kateri, islam, vagefeta, sintoisme, taoisme, konfucianisme, hinduisme, sikhisme, hekseri, trolddom, al afgudsdyrkelse, nåde, salvelse, dømmes alle. Der er ingen måde at nærme dem. De fornægtede alle Gud. Det er en alvorlig forbrydelse at forveksle tro med politik. Ifølge denne 9. besked, i de følgende beslutninger, ordre, direktiver, betingelser, dem, der i første omgang hviler som et folk, som en regering og som enkeltpersoner, det andet er, at de, der hviler som mennesker, som en regering og som enkeltpersoner, det tredje sted er dem, der hviler som mennesker, som en regering og som enkeltpersoner er hård straf. Vi vil liste lande i 3 kategorier. Lande inkluderet i det første trin, USA, Babylon, Storbritannien, Frankrig, Kina, Egypten, Tyskland, Indien, Iran, Saudi-Arabien, Italien, Korea, Israel, Rusland, Pakistan, Canada, De Forenede Arabiske Emirater, Australien, Spanien, Tyrkiet, Japan, Indonesien, Dubai, såvel som dem, der hurtigt ryddes og renses i første omgang, som jeg anførte i besked 8, Djibouti, begge sudansere, Eritrea, Kenya, Somalia, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania, Centralafrika, Tchad, Kamerun, Egypten, Gabon, Guinea, Zambia, Angola, dette er de lande, der er de første til at rydde op med ovennævnte lande. Lande inkluderet i andet trin, Brasilien, Sydafrika, Argentina, Libanon, Irak, Afghanistan, Burma, Thailand, Kambodja, Vietnam, Laos, Nepal, Singapore, Malaysia, Taiwan, Sri Lanka, Nigeria, Niger, Cuba, Nicaragua, Guatemala, El Salvador, Costa Rica, Panama, Haiti, Hamas, Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain, Venezuela, Colombia, Sumatra, Fransk Guyana, Ecuador, Peru, Paraguay, Uruguay, Chile, Bolivia, Tadsjikistan, Kirgisistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Georgien, Aserbajdsjan, Armenien, Syrien, Filippinerne, Algeriet og hele Vestafrika lande inkluderet i det tredje trin, de lande, der er med på denne liste, er ikke opført i den første og anden kategori af ovenstående. De ser ødelæggelsen af andre og ved at sidste ende blive inkluderet og fejl. Bemærk. De lande, der er nævnt i besked 3, besked 5 og besked 8, og hele resten af verden, vil blive inkluderet i dommen. Ligesom coronavirusen har spredt sig over hele verden, er der intet land, der ikke vil blive fejret af redde og redde. Selvfølgelig er de, der hævder at være stærkere i økonomien og i militæret, dem, der først vil blive fortæret af de værste. Nogle af dem forsvinder helt og efterlader intet spor fra historien. Når du forstår denne besked, kan du føle, at ting gentages. Men det er det ikke. Det blev gentaget, så du kunne flygte fra faren, fordi det involverer mange nye domme. Det er alt på grund af dine ødelæggelsesforfaldser. Som du har hørt i historien, de mistede mennesker i ejendele fra 1. verdenskrig tjente ikke som en lektion for andre. Da 2. verdenskrig kom, ville verden ikke have den til at komme. Det var en krig startet af en djævel, Hitler. På det tidspunkt kunne ikke alle lande undslippe krigen. Det var kommet ind i det. Hundredvis af millioner mennesker døde, en masse af ejendom blev ødelagt. Siden det har der dog været færre krige. Alt dette er ikke uden grund. Det var en mulighed for et menneske at omvende sig og blive frelst, før Guds vrede manifesteres, fordi menneskeheden har beskadiget sit forhold til skaberen. Men den tabte generation så alle hans budskaber som myter. Hvis tålmodighed og råd fører til benægtelse, hvis kærlighed og tålmodighed ikke bærer frugt, hvorfor er det så vanskeligt at ødelægge? Ligesom du er skabt, vil du falde fra hinanden. Du foragtede ejeren og forsøgte at flytte hans hegn, så du vil blive rødret op og renset og forvandlet til støv. Det her er sandheden. Hvis du kan lide det, skal du lytte til det, og hvis du ikke kan lide det, vil du uundgåeligt gå til din evige død. En anden er, at nogle mennesker prøver at vilde Guds folk ved at vride vores ord og give dem politiske betydninger. At disse udsagn er udsagnet Gud behøver ikke fysisk støtte helt sikkert blevet afsløret af os. På den anden side har vi i vores lydundervisning rådet ham til at forsvare sig selv og sit land mod truslen og ødelæggelsen fra teorien og troen på hans land. I dag gentager vi dette i denne meddelelse. Hvorfor? Hvad mener vi, når vi siger, at den almægtige ikke har brug for fysisk støtte?
bemærket, når en person er bevæbnet med et våben, kan han ikke hjælpe Gud i sin fysiske forberedelse til at opfylde Guds løfte til sit folk. Lad os tage et eksempel på dette. Da israelitterne gjorde oprør, tog de Guds ark med sig og kæmpede mod filisterne uden at forene Gud. Under kampen marcherede de med Sions ark. Gud vil hjælpe dig, hvis du stoler på ham, holder din hellighed, omvender dig og gør hans vilje til din kamp. Og du vil besejre din fjende. De israelitter, der vidste dette, de tog pagtens ark med sig, men de vendte ikke tilbage. De er ikke langt fra deres skam. De gik hårdmodigt ud. De blev slået ned af filisterne. Sions ark blev fanget. Hvor Sion gik, var der ingen israelit, filisterne så deres afguder bøjet ned for Sions ark. Ikke kun det, men Gud ramte landet Palæstina med stor sygdom og pest. Filisterne blev foruroliget og besluttede at returnere Sions ark. De rejste en vogn med malkekøer, satte arken på den og sendte den til Israels land. Da arken nåede op i Israels land, kom nyheden til kong David af den tid. Mens køerne trak den på vejen, ser det ud til, at de kastede arken. Det var på dette tidspunkt, at en landmand ved navn Usa strakte sig ud for at støtte arken, straks slog Guds ånd ham og døde. Mit folk, vi må forstå, at Gud ikke har brug for støtte fra kødet. Vi har brug for hjælp, vi har brug for hans hjælp, men Herren har ikke brug for vores fysiske støtte. Men det vil hjælpe os, hvis vi beder om hans hjælp med oprigtighed, omvendelse, et retfærdigt liv og et tillidsfuldt hjerte. Vi har ret til at forsvare vores land og vores flag for at beskytte vores tro. Når indtrængende kommer over som Italien, en invaderende fjende, der er imod vores tro og plyndrer vores land, skal vi stå for at beskytte vores land og vores tro ved at bede om hjælp fra den almægtige Gud. Selv hvis vi ikke har en hvid fjende i dag, skal vi kæmpe mod det onde, han har bragt over os, ligesom Abinet Petrus gjorde. Abinet Petrus kæmpede med en pistol. Da de blev arresteret, ved deres præstedømme myndighed fordømte de. De blev martyret døde for deres anfærdighed. Det er vores tro. Denne generation i dag, der solgte sit land, sin tro og sit flag, han er kættere, katolikker, muslimer, djævelens bærere, fejl, løgnere, bedragere, racister, vitser, videre tilbedere, derfor bliver han slagtet for dagens dom. Overraskende forsøgte han at kritisere os, i dag, den generation, der har mistet sin tro, sit land, sit flag, med hvilke standarder vil den frigøre tungen mod os? Han, der ødelagde kirken og solgte den til djævelen. Du vil se din dom. Du vil blive frelst af din tunge. Gud kender dit hjerte. Derfor bør et hver ægte tilhørighed og barn være på vagt for den ægte tilhørighed og tro og sit lands flag. Hvid, sort, uanset om han er statsborger eller ej, hvis han er fjendtlig over for din tro, dit land og dit flag, kan du forsvare ham, fordi det er din naturlige ret. Tidligere, da vi gik i skole, vores sportslærer plejede at give os et løb, der ikke er en vinder. Konkurrencen er at placere et æg på en suppe og bide i hånden på suppeskeden med en tand, og ingen kan levere ægget fredeligt selv i et kvartal. Ingen kan holde på. Så snart det er væk, falder ægget, det bliver brudt. Jeg rejste dette eksempel af en grund. Som er alle ved, vores etiopiske leder i dag, hvem er kættere, ligesom islam, der ikke har etiopisk identitet, den bedste skuespiller, foregiver, der ikke har nogen realistiske drømme, ligesom Mille Senev, der kun følger de midler, der striber efter at bevare hans autoritet. Vi ser dem placere deres magt på skeen, holde skeen med tænderne og løbe. Spil ikke din tid. Den der så langt, vil ville nære. Du ser det snart. Som man siger, lyt selv når den ene taler og den anden også taler, TPL faldt og gik i opløsning, ja, det er sådan Gud dømmer. Du deltog ikke villigt i kampen. Din tanke var at beholde din magt ved at foregive. Men de bragte kampen til dig med magt. Den elendige om ham, at du hader ham bare fordi han er en standhaftig borger på grund af sin tro og patriotisme, han holdt midlertidigt din magt. I morgen kommer endnu et problem. Enhver, der er imod Etiopien, tilhørighed og tro og flag, vil uden tvivl blive ydmyget og farvel. Og dette, medmindre du foragter ham, ved du, at Gud ved, hvad der er i dit hjerte. Som er alle ved, træffes der ingen beslutning i henhold til din tunge. Du betaler prisen baseret på hvad du har i tankerne og hvad du tror på. Stolthed og ondskab, frafald og foragt, racisme og sammensværgelse kombineret med magt, vi tror, at for den, der går denne vej, ved han i omkommen med det samme. Dette er Guds retfærdigdom. Vi vil gerne tage fat på nogle af de spørgsmål, der i øjeblikket debatteres. I 1988 i etiopisk kalender, i den etiopiske tilhørighed og ortodokse kirke kom der noget nyt sammen med de politiske ændringer på det tidspunkt. På det tidspunkt blev kirkens patriark, Abba Merkurius, afsat af TPLF. De fik dem til at blive udvist til at forlade deres land. Med ordre af trusler blev Abba Piaulus indkaldt fra udlandet og greb den patriarkalske myndighed. Efter at have konsolideret deres magt ved at krænke forfædrenes grænser, overtræder loven på kirkens nåde og udpeger sig selv i stedet for Gud Helligånden, de afviste synodens påstand om, at de var ansvarlige i over for Gud og Helligånden, og de gjorde synoden ansvarlig over for patriarken. Denne lov er stadig kraft i dag. Chief Lærd Alaljo Tamo var formand for rådet for kirkens værte.
Deres job var at forhindre sådanne overgreb og at forhindre kirken i at afvige fra de grænser, der blev sat til overhedetronen. Han kæmpede meget dengang, men ingen lyttede til dem, derfor fordømte de patriarken og hans nåde, synoden, der var inde i landet Etiopien. Abba Paulus fyrede chief lærte Analiotam ud fra sit arbejde, fra formanden for rådet for lærte. Når vi ser på ordet fordømmelse, står der, måske har du ikke stille forstået lovteksten, dem, der manipulerer sig deres forskellige tilhængere, og videre, de stoler på deres autoritet og siger, at vi ikke vil lytte til spørgsmålet om kirken, patriark Abba Paulus, der begik denne forbrydelse, Abba Glorima, der går i navnet på tre aftaler, og alle dem, der støtter dem. Med ord fra min herregud, som du er bundet på jorden, vil også være bundet i himlen, jeg fordømmer med autoritet fra faderen, sønnen og helgenen, de hellige Peter og Paul, stuen. Markus og Abba Kærlus, Abba Basileus og Abba Teopelus er med ordene fra den retfærdige Abune til Klerina Nocede Bralibandus. Selvom jeg er syndig og svag, også jeg, præst Vale Girgis, fordømte jeg med mit ord. Alle dem, der har accepteret at anvende denne lov, ligesom Arius, Makedonien, Nestorius, Flabanilan, Sjælsedon og dens tilhængere, bliv fordømt. Jeg bundet dig af Guds ubrydelige kraft. Priset være til faderen, sønnen og helgenen. Om, siger. Jeg har afgivet ordren, at jeg er blevet befalet fra min Gud. Jeg er færdig med at løbe. Det er nu op til dig og regeringen at tage ansvar. Mit vidnesbyrd om dette er Gud og de hellige engle, himmel og jord. Denne fordømmelse er endnu ikke rejst. Kirken korrigerede ikke de patriarkalske grænser, som den havde brudt. I dag fortsætter hun med at følge loven fra Paulus. Køb og læs en bog om fordømmelsen udgivet af en bror, med titlen til en resolvet kondemnation. Det er vores pligt at fortælle sandheden. Vi dækker ikke over sandheden. Vi dækker ikke sandheden for de millioner, der vil fornærme. I stedet fortaler vi sandheden og lyset. Tal betyder ikke noget for Gud. Men Gud passer på dem, der står for sandheden. Bemærk, at vi kaldes med vores navn, Etiopien er verdens lys. Skynd dig ikke hus profeten Elias. Han stod alene for sandheden. Lederne for Israels folk, Akab og Esabel, alle præsterne, der tilbad Uriel Sebuiel, de er ikke undsluttet fra Guds dom, de var også så mange. Alligevel, Trinhedens familie og jomfruen Maria, spørgsmål om fordømmelsen og andre spørgsmål bed Gud med faste og inderlig bøn. Vejen til ødelæggelse er bred, og der er mange, der går på den. Sandheden stiger smal, og kun forgår den. Stræb efter at komme ind på den smalle vej, sagde ordet. Vi, Guds familie, vi alle sammen samlet i Etiopien til verdens lys, styres ikke af følelser. Gud leder os ved helgenen. Det er ordet, der guider os. Det er vores teorihed og ortodokse tro, hvor vores forfædre bekræftede og virkelig martrede. Derfor for nogle, der følger strategien om at blande mørke med lys, undersøg dig selv, vi siger til dig, spørg din skaber. Sandheden om det, vi har sagt om den institution, der kaldte Herreds Forening eller Mabberkidusan, behøver vi ingen til at fortælle os, det forventes, at sande troende fortæller andre udret i deres mørke gerninger. I nogle af vores udsagn og meddelelser taler vi ikke uden bevis materiale. Der kan være godt i dem, vi sagde ikke, at der ikke har gjort det. De tidligere har arbejdet hårdt. Vi ved det. I dag, er de virkelig i deres gro. Gud kender dem. Vi kender dem ved de sandheder, vi forstår. Den anden, kun Gud og hans tjenere kender dem. At de der er udvalgt af Gud, hvor de nu er som venter på den gode dag. Dette er ikke et spørgsmål om bekymring lige nu. Fordi den store ild er kommet foran os, og alle går ud i lyset, så ser vi alle skæbne. Hvem binder fordømmelsen? Det er klart, de er der nævner navnet på fader Paulus og fader Matthias i messen og hele liturgien, og synoden, der i øjeblikket anvender den lov, der fordømmer den, fordømmes også, så præsten og diakonen, hvis navnet er nævnt i enhver bøn, deres præstedømme er begrænset. Vi er nødt til at fortælle sandheden. Det er vores hyrdearbejde. Gør vi ikke kristne i dag disse aktiviteter? Dette spørgsmål opstår. Vi forstår det, vi siger ikke en, der ikke kendt og forstod denne fordømmelse, vi siger ikke hvorfor du ikke ved det. I henhold til hans uvidenhed tilhører dom Gud. Vi har afsløret sandheden i dag. Når han ved dette, vil han tage ansvaret. Vi kan ikke løse denne fordømmelse i dag. Vi er ikke i hyrdestilling i kirken. Da vi ankom, var der ingen tvivl om, at patriarkalen ville blive genoprettet. Ikke kun vil vi vende tilbage, men vores forfædre og enhed, der underkaster sig Guds råd, instruktion og instruktion, vil være perfekt. Alle Guds tjenere vil lede ved helgenen og vil ikke afvige fra hans vilje. Vi hører en masse kommentarer om flittige råd og spirituelle kopforeninger. De kan være oprigtige, uvidende og uerfarne. Fordi Herren så deres hjerter, da han valgte apostlene, alle har foragtet apostlene. Vores Herre Jesus ved, hvad han valgte. Selvfølgelig er der nogen af djævelens tjenere. Vi ved, at der er. Selv hvis de bliver, er det for deres ødelæggelse. Selvom de går, er det deres skæbne. Men på grund af deres mod betaler de en pris. Hvad de retfærdige angår, er der ingen tvivl om, at de over tid vil blive fuldt menneskelige gennem Guds hellige ånds lære og vejledning. Mit folk, Guds folk.
Jeg tror, du vil forstå, hvis du læser beskeden til spørgsmålet om, hvorfor den 9. besked kom i dag. Hvad der adskiller det fra andre breve er, at jeg udvider budskabet bredt og har den stærkeste beslutning, forudsætning, retning og kommando. Lyt til meddelelsen igen og igen. Det er svært at forstå ved kun at læse det en gang. Du kan kun forstå det ved at læse. Guds familie er dem, der er fremmed for denne besked, dem, der ikke har hørt det endnu. Vi er kede af, fordi du er forsinket, kom tættere på skaberen fra dit hjerte, omvend dig dit hjerte og giv alt til Gud, for ingen kender Guds kald. Med hjælp fra jomfruen Maria forlader hellige martyrer, ærkeenglene med tårer hurtigt verden. Kættere, katolikker, kættere, troldmænd, muslimer, østlige hedninger, salvet, nåde, homoseksuelle og alle racister, alle vil ikke blive frelst fra den kommende fejende handling ifølge mig. Du kan blive frelst ved Guds nåde og vilje, jeg vil ikke. De, der tror på den etiopiske verdens lette regering, om du er registreret eller ej, indsamlet af flittige råd, indsamlet af den spirituelle kop-association, både registreret og uregistreret, forbered dit tegn på pakten, som du skal gøre på tidspunktet for ødelæggelsen. Omvend dig og være klar som du kan. Hvis du har penge, skal du gøre gode ting med dem. Dem, der ikke har penge, skal du bare være forberedt så meget som du kan. Gud og jomfruen Maria vil kompensere for dine mangler. Mine fædre, mødre, brødre, søstre og børn, der bor i ørkenen, forbered jer efter Guds råd. Tro ikke, at der er en anden måde at udtrykke sandheden på. Vi har givet dig den grundlæggende sandhed, hvis ikke alle. Hold dig til Gud i kærlighed med jomfruen, ærkeenglene, de hellige og martyrerne. Må Gud give dig forståelse i alle ting. Du vil se erklæringen om en presserende proklamation i næste kapitel. Vi vil have dig til at vide, at denne proklamation er en proklamation udstedt efter trinighedens orden og myndighed af Etiopiens verdensregering. Fordi alle adoms efterkommere vil se det foran sig, det er godt, at de læser eller lytter til dette. Det er godt at oversætte det til hvert sprog. For alle kan høre det. Oversætte, hvis du har mulighed. Men når du gør dette, sender du til vores søn, administratoren og Johannes åbenbaring 20 telegramkanal, hvis det, så kan du tage det ud. Da tiden er kort, skal du gøre dem så hurtigt som muligt for dem, du har mulighed for. Der er ingen begrænsninger for distributionen. Nedenfor finder du proklamationen. Den almægtige Guds ord fortæller os, velsignet er den mand, som ikke vandrer efter de ugudeliges råd eller står på synders vej eller sidder i foragtens sæde. Men hans behag er i Herrens lov, og i sin lov mediterer han dag og nat. Og han skal være som et træ plantet ved vandløbene, som bærer sin frugt i sin tid. Hans blad skal heller ikke visne, og hvad han ikke gør, skal trives. De ugudelige er ikke sådan, men er som dørgen, som vinden driver væk. Derfor skal de ugudelige ikke stå i dommen eller syndere i de retfærdiges menighed. Til Herren kender de retfærdiges vej, men de ugudeliges vej skal fortælles. Salmerne 1 hele kapitlet. Hos det til Abrahams treenighed, må deres navne blive herliggjort. Hos det bærer den hellige jomfruen Maria, hvor moder, hvor hendes navne blive herliggjort. Besked 9 sluttede her. Trinighedens slave jomfruen Maria. Antal 4, 20 og 13 den 21. december 2013 etiopisk kalender den 30. december 2020 europæisk kalender. Hastende proklamation for hele menneskeheden. Fra verdens lette regering i Etiopien. På amharisk betyder proklamation, tiden er kommet for hele menneskeheden at besøge og modtage Guds retfærdigdom. De, der er klar og omvender sig. De, der forblev standhaftige i deres ortodokse teori og tro, og at de er beskyttet mod denne verdens navs, huskes af den almægtige Gud i dag. Til deres fædres pris, på denne år vil de blive kompenseret, elsket, blive trøstet, også kaldes de til middagen, så lyt. Etiopien huskes af den almægtige Gud. Hun vandt med sin store kamp. Lyt. Alle adoms efterkommere. Lyt nøje efter. Introduktion. I 2000 år havde herskerne på denne jord, der styrede over hele verden, været stående for deres autoriteter for dem, det siger min stat. Det meste af tiden har de været underlagt djævelens idéer og planer, og de har kæmpet, dræbt så mange folkeslag, og de havde også kæmpet med hinanden. Mens alt dette sker, er vi her i dag. Gennem denne proces er alle regeringer, bortset fra nogle få almægtige Guds tjenere, blevet historien ved at kæmpe, dræbe og massakrere Guds folk, kirkens anden tro. De hellige martyrer i himlen har altid og stadig blivet om Guds retfærdigdom på grund af deres udgydte blod. Herren bad dem give, at bæret skulle fyldes. Men i dag er koppen fuld. Herren udtrykte sin retfærdigdom i dag i dette budskab. I henhold til dette, den verden, vi ser, og indholdet i den, er den vigtigste skuespiller menneskehed, på grund af den onde og uoprettelige ødelæggelse, der skal ændres fuldstændigt, at gøre tingene værre, især sådan af synd, ondskab, stolthed og frafald. Jorden blev ødelagt, så det blev besluttet, at den ville blive ødelagt af ild. I stedet blev det besluttet, at hele verden skulle herske under Etiopiens lette rige, og at trøstens tid for Guds folk, som forudsagt i åbenbaringens kapitel 20, skulle opfyldes på jorden. Det, vi ser i dag, er en af grundene til, at massakren på Guds folk fylder koppen på en hidtil uset måde. Lyt. Menneskehed.
Lyt, Adams efterkommere. Lyt, regeringer, der dækkede hele jorden. Lyt, verdens største religiøse institutioner. Lyt, Augusts dyrkelse, racisme. Lyt, hekse, dem der tiltrækker dæmoner og tryllekunstnere. Lyt, træer flodtilbedere. Lyt, ejere af massakre og massakre. Lyt, de trushandlere, som i ifører sig troens kap og kalder hinanden mester og mester. Lyt, du, som har ændret Guds ord for forretning og din mave. Lyt, du, der tilbyder din viden og foragter andre troende. Lyt, du, der siger, at ingen kunne tale om Gud og undtagen os. Lyt, du, der stadig angriber Herrens år og siger, at Gud ikke kan trække vejret uden os. Lyt, du, der kæmper for at lukke menneskets tunge så dristigt, som du befaler Gud. Lyt, løgnere, bedragere, arrogante, grusomme, alle sammen. Lyt, islam, protestanter, katolicisme, reformation, du, der gjorde Augusts dyrkelse som konge i dit hjerte. Lyt, homoseksuelle. Lyt, ja, lyt, du, der gjorde dig selv til utro. Lyt, alle jer, der tilbyder den tidligere slange, dragen, den falske profet, åbent og hemmeligt. Lyt, lyt, dit liv på jorden er forbi. Det er forbi. Lyt, lyt til menneskeheden. Din dom er blevet fuldt ind til, men nu vil sker fuldbyrdes for dig. Du har ikke tid. Ingen oplød, alle dine chancer er helt løbet tør. Djævelens dag, hans 1000 års regeringstid sluttede, det blev besluttet, at alle Adams efterkommere, der levede under hans styre, skulle dømmes efter Guds retfærdigdom. Så alt det mørke, der dækkede jorden for at blive udslettet og jorden for at blive dækket af lys, har jeg lyttet. Dette er, hvad der kommer til dig. Jorden skal heles, og det sande Guds folk, som har holdt ud under denne store trængsel, vil blive trøstet. Vores fædre og mødre er i himlen for at nyde Guds retfærdigdom. De skal herliges i åndens enhed af deres børn. En tro, elsket og udholdt, den ortodokse teor havde tro, som verden forsøgte at ødelægge, hun har holdt ud, hun vandt, og har plantet. Den ortodokse religion er bestemt til at herske over verden, hun er ved at dække jorden med sin skinnende lette tjeneste og omfavne de opstandne, der er bestemt til opstandelse. Lyt. Bliv ved med at lytte. Lyt nøje efter. Gå til helvede med din far, djævlen, den gamle slange, den falske profet og dine venner, der har dækket jorden. Djævlen går i fængsel eller helvede. Det er besluttet, at du også skal til helvede, hvor du vil blive dømt. Lyt til mig. Hør, du, der er underkastet djævlen. Farvel. Efter trøsten, ved afslutningen af dommedagen, vil du se os på højre side af Guds dommersæde med vores forfædre, med vores far Jesus, med vores mor og jomfruen Maria og med vores elskede hellige ærkeengle. Lyt. Da du er på den sidste vej til helvede, lad mig fortælle dig en sidste gang. Du vil se dig selv stå på venstre side af Herrens dommersæde for at blive kastet i ilden. Den dag vil være den sidste dag til at sige farvel, derefter vil vi jo aldrig se dig igen. Du skal gå til den evige pine til helvedes ild. Og vi også, vi vil komme ind i det himmelske rige, der er forberedt for os ved Abrahams treenighed. Vi skinner som stjerner for evigt og altid. Vi vil være som engle, der priser hans herlighed for evigt. Stadig vil du ikke lytte, fordi du aldrig tror, fordi dit hjerte er fuld af tvivl. Selvfølgelig, når vi fortæller dig det, vil du grine og være forberedt på endnu en katastrofe. Men lyt. Du er færdig med din tid. Du er færdig. Så proklamationen sluttede, der er din far djævlen. Hvad mener vi med en presserende proklamation? Der er omkring 205 lande i verden i dag, der står fast. De styrer alle deres folk i henhold til deres egen forfatning. Ved, det etiopiske folk, har været styret af den underlige forfatning i 30 år, stadig nu. Loven, der kom ved mobning. Vi lider under de sataniske regimer, som de har plantet i henhold til kommando fra både de forenede stater og det forenede kongerige for at få os til at styre ved TPLF eller vælgerne, de heste, der var valgt af djævlen, på det tidspunkt. Som er alle ved, er vores land i uro på grund af denne forfatning. Hele verden er enige i, at den nuværende forfatning er i alles interesse. Men hvis der er et folkeligt oprør eller forskellige fjender, vil de vælte regeringen. Det sidste skridt, som regeringen vil tage for at forsvare sig selv og gendanne orden, er at erklære undtagelsestilstand, presserende proklamation. Derfor den regering, at dens militære styrker, politi og sikkerhedsstyrke, vil kontrollere eller ødelægge alle modsatrettede styrker, vil også bringe arresteret for retten. Men i dag, hvad du ser i denne presserende proklamation, er forskellig fra det, du er vant til. Lyt, Adams efterkommer. Så er hvad der er anderledes. Den undtagelsestilstand, du kender, er redningen af et land og dets regime, der erklæres af en regering, der er ved at bryde sammen, når et land er i uro eller ikke er i stand til at klare naturkatastrofer. Der er ingen beskyttelse da. Der er ingen bevægelsen. Det vil være et liv med tilbageholdenhed og tilbageholdenhed. Dette er en presserende proklamation i din viden. Men vores proklamation i dag er uanderledes. Bekendtgørelsen stammer fra den almægtige Gud, som du har glemt, eller forkyndes af Gud, som ikke kan ses og berøres. Han skabte dig, han skabte jorden og himlen,
Han skabte det synlige og det usynlige, han skabte Adams efterkommer på jorden som et billede af ham, og efter dit ophold på denne jord for at skene som stjernerne omkring hans herlighed, for at herliggøre hans navn, elskede han dig, så han plantede dig. Hvad svarede du? Hvordan reagerede du på hans kærlighedskald? På grund af hans frelse for dig og den livspris, han betalte for dig, hvad betalte du for dette? Hvordan reagerede du på Gud, som har ventet på dig i tusinder af år for at samle dig i sin perfekte kærlighed til den, der reddede dig og frelste dig fra alle dine problemer? Ja, du havde nægtet ham fuldstændigt. Du ved, hvad du står for, og hvordan du lever. Din foragt, dit forræderi, din anger, dit oprør, når alt kommer til alt ved du, at du har skabt djævlen, din skaber, din Gud. Du har fået nok af Guds sidste tålmodighed. Så selvom vi ikke så ham, så vi ham i tro og levede hans kærlighed. Vi ved, at dommen vil blive åbenbaret, og at vi vil blive frelst ved vores tro. Han er ikke fremmed for os, men vi er kommet til at tro, at dette er muligt, fordi han er en trofast Gud. I dag er det sket. Selvom denne proklamation er nået af dine ører, tror du stadig ikke på den. Selvfølgelig ved denne besked blive hørt over hele verden. Du, den tabte generation, vil stadig ikke lytte. På grund af covid-19 sygdom har du set, hvor meget du har lidt. Du siger stadig, at jeg får vaccine for det. Husk, hvad der står i den femte besked. Det sagde, at mange via vil komme op. Ikke kun covid-19. Så hvornår kom din lidelse endnu? Det viste dig bare starten på din ødelæggelse. Som nævnt ovenfor er denne proklamation helt forskellig fra hvad dine jordiske herskere gør. Hvordan er det anderledes? For det første er den, der autoriserede proklamationen, den almægtige Gud, som skabte himlen og jorden. Hvem blev beordret til at erklære proklamationen? Ja, hans trofaste tjenere ved at godkende det med deres underskrifter og blodstemplet. Du vil se det snart, at trinighedens første slaver, der leder Etiopiens verdenslys, regerer, når de rejser sig og skinner som morgensol. Vores proklamation er anderledes. Derfor siger vi, at det ikke er det samme som det, du er vant til, en undtagelsestilstand, som du og dine jævnaldrende kender, erklærede regeringer, det er hvad de gør i militær eller på anden måde for at tilfredsstille deres behov. Som jeg nævnte ovenfor, er vores anderledes, fordi det er fra Gud, der skabte dig. Igen vil jeg gentage det. Det er en proklamation udstedt af Gud, som han magten over alle ting, inklusive døden. Gud kom som lovet om at frigøre israelitterne fra Egypten, de, der var under faraos tyranniske styre. Gud, som holdt sit ord, sendte sine trofaste slaver, Moses og Aaron, for at befri Israel. Men da de 10 plager begyndte på det egyptiske folk, forhærdede farao sit hjerte og lyttede ikke. Da han talte Guds ord gennem Moses, blev det sagt, lad mit folk gå, så de kan tjene mig. Den stedige farao trods sin gentagne arrogance kom til slutningen af hans sidste forfærdelige vrede. Egypten blev dækket af den ældste søns død fra alt menneske og dyr. Og faraos hus blev fyldt med død. Da farao ikke kunne klare situationen, blev han så bange for israelitterne, at han gav dem guld og perler og løslade dem. I dag gentager Gud sine forskellige straffe, ingen lyttede, da han rådgav i rette sat i verden. I 15 år advarede Gud hele menneskeheden gennem sin slave om at tage deres hænder tilbage fra sit elskede folk i ortodokse tilværelse. Men over hele verden lyttede de ikke, fordi djævlen kontrollerede hele verden, alle Adams efterkommere. De sagde, at de ikke vil give afkald på deres skyld over den etiopiske tilværelse tro. De fik hende til at lide endnu mere. Så den lidelse, som verden aldrig har set, hørt eller forventet, er kommet. Derfor kom ordre fra den almægtige Gud. Hvad udfører bekendtgørelsen? Hvor kommer det fra? Hvem udfører det? Hvad er dets mål? En hvad udfører bekendtgørelsen. Denne proklamation er for alle de oprørske generationer i verden. Det vil handle på de mennesker, der er sidst, den ugudelige generation. I stedet vil den plante den ortodokse tilværelse tro over hele verden. Og hendes troende vil arve jorden. Fordi de har betalt så meget lidelse for deres tro i århundreder på denne jord. Etiopien vil være verdens lys. Jorden vil være dækket af pagtens herlige ord og pagtens grøn, gule og røde flag. De ord, der skal hædre os, er som følger Etiopien af et land, hvor trinighedens herlighed afsløres og roses. Etiopien er jomfruen Marias arv. Etiopien er verdens lys. Etiopien er verdens hersker. Disse sætninger, i alle aspekter af jorden, vil ophøje og blive herliggjort. Guds navn vil konstant blive rost på hele jorden. Jomfruen Maria, de hellige engle, de hellige martyrer og vores fædre og mødre vil også være stolte. To, hvor kommer proklamationen fra? Kilden er den almægtige Guds vilje. Denne proklamation er åbenbart af Guds trofaste tjenere og slaver, at dem Gud valgte dem til at fortælle og meddele hans vilje. Det afsløres gennem den etiopiske verdenslysregering, hvilken Guds beslutning om at få sine tjenere til at herske over hele jorden gennem den. Tre, hvem udfører proklamationen? De mest hellige ærkeengle udfører denne proklamation. De er som følger af. Ærkeengel Saint. Michael B. Ærkeengel Saint. Gabriel C. Ærkeengel Saint. Rafael D. Ærkeengel Saint. Fanuel E. Ærkeengel Saint. Raquel F. Ærkeengel Saint.
LLG, Archangel Saints, Sakuel H, Archangel Saints, Apinella I, Archangel Saints, Sidakiel, J, Archangel Saints, Somako, Archangel Saints, Selatual, med alle deres herrer. Disse hellige ærkeengle vil eliminere alle, der druknede i syndens hav, som var ulydelige mod Gud, var fyldt med stolthed og dem, der kastede sig ned mod djævlen eller dyret. De konger eller herskere med deres folk, der er afhængige af den gamle slange, dragen og den falske profet, vil være svept væk af de hellige engle. Kongerne med deres folk, der stoler på den gamle slange, dragen og den falske profet vil feje væk, som styrer dem, ved de hellige engle. 4. Hvad er det mål? Selvom målet allerede er blevet erklæret, er det klart, at Gud har overvåget sit trofaste folk i århundreder og har holdt dem i sit hjerte. Han elskede den ortodokse tilhørighed over den standhaftige mennesker, der udholdt store prøvelser, han valgte dem, godkendte dem og ærede dem. Som et resultat gav han hele verden til dette foragtede Etiopien, den strålende etiopiske ortodokse tilhørighed og kirke. Så dette måtte ske. Dette er dets mål. Etiopiens verdens lette regering til at styre verden. 5. Der er skille viden fra egnet, valgt til opstandelsen. Aften giver til ilden. At sende til helvede alle dem, der tilbad og modtog mærket for den tidligere slange, dragen, den falske profet. 6. Etiopien i en presserende proklamation, vores land, Etiopien, vil være det første land, der frigøres. Derfor er den handling, der skal træffes, hurtig og hurtig. Den nuværende etiopiske regering er blevet afskediget i overensstemmelse med denne proklamation. Alle de straf, der er nævnt i de foregående breve, bliver opfyldt på den. 7. Afrika vil blive renset på samme måde som Etiopien. Først og fremmest skal det sikres, at Afrika er en del af Etiopien. Mellemøsten vil også blive renset, delvis ved det være en del af Etiopien. Bekendtgørelsen, der vil blive vedtaget over hele verden, vil være gyldig i Etiopien såvel som i andre afrikanske lande. Medmindre der findes et certificeringsdokument fra den etiopiske verdensregering, er enhver aktivitet forbudt og straffet med det samme. Den eneste måde at bevæge sig på er at få bekræftelse fra regeringen i Etiopien, verdens lette regering. Det vil blive henrettet for befolkningen i Etiopien, Afrika og for hele verden. Overalt i verden såvel som i Etiopien leverer åndelige og flittige råd af Holy Cup Association, der under den etiopiske verdenslysregering, åndelige tjenester i overensstemmelse med retningslinjerne fra den etiopiske oplysningsregering, som tidligere forstået, og med deres ID-kort. 8. Resten af verden, England, de forenede stater, hele Europa, hele Asien, hele Afrika, hele Latinamerika, hele Australien og de omkringliggende lande, de vil blive fejret af den store pest og med den store ild. Nogle såkaldte supermagter vil blive helt udslettet af jordens overflade. Hvad bliver resultatet af Guds vrede, der strømmer over jorden? En i alle verdens lande vil farve og Egyptens mennesker hundrede af gange mere dræbe over hele menneskeheden i dag. Der er intet hus eller sted, hvor døden ikke hersker. Hvis du har et mærke på din pande og bruger mærket i overensstemmelse med instruktionerne fra Etiopiens verdenslysstyring, hvis du er registreret hos os, skønt vi ikke registrerer dem, hvis de er registreret af Guds hellige ånd, der har taget identifikationskort til service. Generelt er der ingen, der ikke er forbundet med døden, medmindre han er samlet ved vores side. 2. Fra den store vrede, fra begyndelsen af strømmen over hele verden, døden skal herske over huset og porten og det udvendige og jorden og skoven og de dræbte og bjergene og hulerne og luften og himlen. Det vil udslætte alle de kræfter på jorden, der har stræbt efter ødelæggelse. Døden kan ikke findes lidt, den vil gøre til plade, undertrykt og tækket. Alt dette vil ske, medmindre der er noget over menneskeheden. Det skader ikke dyr eller planter. Som jeg nævnte ovenfor, vil en ydmyg person blive frelst. 3. Enhver får ikke lov til at bevæge sig undtagen den person, der er beregnet til barmhjertighed. Tilladelsesgiver er de herskere, der under Etiopiens verdenslysstyring, kun med et identifikationskort eller brev, der bærer deres signatur, kan bevæge sig frit. Hvordan får man tilladelse og amnesti, overgivelse og andre spørgsmål om, hvordan man kontakter lederne for Etiopiens verdensløsere regering, det er muligt at finde og spørge åndelige og flittige råd fra hele verden såvel som medlemmer af Holy Cup Association. Dette er løsningen, fordi de er broer, der forbinder os. 4. Enhver Guds familie, om du er registreret eller ej, alle, hvem vi kender dig, og dem, som Gud skjulte dem for verden. Du skal hænge det etiopiske flag, grøn, gul, rød, ved din dør. Og under flaget skriver du ned pagtens herlige ord, du vil også indtaste dit navn og registreringsnummer. For uregistrerede, der virkelig tror på alle budskaber, der er Etiopien af verdens lys, som virkelig er ortodokse tilhørighed og børn, der har omvendt sig og beskyttet dig mod verdens navs. Så gør lige som registreret ved tro. Hvem ved? Gud kan give dig barmhjertighed mod dig på grund af din tro, din oprigtighed, din ydmyghed og din ydelighed. Ordene er, Etiopien er et land, hvor trinighedens herlighed afsløres og roses. Etiopien er jomfruen Marias arv. Etiopien er verdens lys. Etiopien er verdens hersker. 5. I den store udgivelse af Guds straf ved al transport, luft, skib, bil,
dyretransport, blive stoppet over hele verden. Hvis den bevæger sig, udslettes den straks. Alle fabrikker, tjenestemedbydere, sundhedsfaciliteter, private, offentlige organisationer, kontorer, internationale institutioner, organisationer lejes alle. Og de, der omkommer, vil omkomme. Det er kun muligt at bevæge sig og arbejde, når den faste orden for hele verden afskedvis. Det er kun muligt at operere med en midlertidig eller permanent licens udstedt af Etiopiens verdensregering. Guvernøren, der vil regere i Etiopien, den etiopiske verdenslette regering, her i Etiopien, i sin egen hytte eller i et hvilket som helst lille hus, fører sin ledelse, beslutninger, ordre og domme. Slottet har ikke brug for en smuk bygning. I Guds øjne vil du vidne om, at du er støv og iske. Vi børn af vores frelser Jesus og jomfruen Maria, og vi er de fattige, de foragte, de hader de uuddannede. Men du får en dom foran os. Du vil udføre dine opgaver, villigt eller indvilligt. Du bliver kun, hvad du bliver bedt om at være. Da vi bor i Etiopien, er det kun Etiopien i Aulans, der kan operere over hele verden, da enhver, der bliver nødt til at rejse ind og ud af landet for at nyde os eller rejse af personlige årsager. Når flyselskabet flyver, skal paktsymbolet, flaget, grønt, gult, rødt, paktens ord, være anbragt og synligt udefra. Ikke kun det, det skal indeholde brevet underskrevet af os. Alle andres lande flyselskaber kan ikke operere, flyve, med deres egne flag og logoer. De kan ikke flytte, selv i deres eget land. Selvom de ønsker at få service, kan du kun gøre det hos Ethiopian Airlines. Deres flyselskab kan operere i regi af Ethiopian Airlines. Dette er kun tilladt, når Ethiopian Airlines giver brevet og paktsymbolet til dem, til de andre luftfartsselskaber, og hvis de andres lande flyselskaber accepterer det. Dette sker kun, når de får tillid og tilladelse. Og licensgiveren er kun Etiopiens verdensregering. 8 år hele verden, al luft, land, hav og kommunikation stopper. Ingen af dem kan bevæge sig på deres egen måde. Alle internationale virksomheder, industrier og elektronisk kommunikation lukkes. Som vi gentagne gange har sagt, er det umuligt for nogen at bevæge sig uden vores tilladelse. De hjælper ikke hinanden. Døden er overalt. Som vi gentagne gange har udtalt, hersker døden i alle Adams efterkommere, uanset hvor de måtte være. Med mindre med et mærke på panden. Og med mærket på panden, de kan kun bruge materialer til sig selv. Ingen regering i nogen del af verden kan bevæge sig. Det kan ikke være som regeringen. Generelt kan ikke alle mennesker deltage i nogen økonomisk, social eller militær aktivitet. Under alle omstændigheder, hjemme eller i udlandet, er det ikke muligt at flytte uden et identifikationskort eller et dokument, der har en underskrift af kejser Theodosius eller den person, han repræsenterer, på det. Kun ved Guds vilje kan alle Adams efterkommere blive frelst. Hvis jeg, må han oprigtigt anerkende, at Etiopien er verdens lys, at lederne er trinighedens laver, og at den etiopiske ortodoxe teorihed og kirke er den eneste sande og sejrende tro. Han skal oprigtigt omvende sig. Han skal omvende sig og rette sig. Desuden skulle han rose treenigheden og jomfruen Maria, fordi han blev frelst af Guds venlighed. 10 ingen handlinger tilladt, når proklamationen gennemføres i Etiopien og i alle nabolande. For at flytte kræves et dokument fra Etiopiens verdenslysstyring. Vi har gentaget det mange gange, fordi vi ønsker, at alle skal vide, at det must. 11 med mindre med tilladelse fra den etiopiske verdenslette regering, landtransport over alt i verden, såsom tog, tunge lastbiler, stor offentlig transport, enhver institution, transporttjenestekøretøjer, private erhvervskøretøjer og alle køretøjer kan aldrig betjenes på nogen måde. Søtransport kan ikke være i fuld drift. Den fjernes, så snart den flyttes. Alle, der er på havet og i havet, som er involveret i militær aktivitet, vil blive elimineret. 12 alle satellitter vil blive elimineret, der arbejder i rummet til militær efterretning, til spionage, aggression og andre destruktive aktiviteter. 13 disse lande, der har atomvåben, kemiske våben, neutroner og biologiske våben, vil blive målrettet i den første tunge destruktion. De lande, der hævder at være magtfulde, er USA, Storbritannien, Frankrig, Kina, Rusland, Indien, Pakistan, Nordkorea, Iran og Israel. De får ikke alder, tid, vilje. 14 forudsætning, hvis et land er parat til at overgive sig, da den omfattende handling begyndte på det, han bør konsultere de mennesker, han leder, og beslutte i eget landslov, der styrer dem, med dokumentet, at de besluttede, at han skulle forberede et brev og informere de flittige råd om at give sin hånd. Derefter får han en licens til at flytte eller operere. For at komme til Etiopien er første ankomst kun mulig af nabolandet Kenya og Djibouti, mens han er der, skal han vente til en ordre skal gives. Eller de vil blive besvaret af en delegation repræsenteret fra Etiopiens højt oplagt regering. Når han opfylder sine forpligtelser i henhold til svaret, ved han blive informeret om, hvad hans næste skridt vil være. På denne måde udføres overgangsregeringsaktiviteter. For et uvilligt land og folk vil det blive helt udslettet af jordens overflade. Enhver borger i et land, der ønsker at overgive sig personligt eller få dom,
bliver nødt til at gå til den etiopiske ambassade, der findes i hans land, som repræsenteret af os, og skrive ansøgningen og vente i kø. Hvis ambassaderne ikke behandler dem ordentligt, kan han ansøge og vente i kø for at få en beslutning til de flittige råd, der har etiopisk eller udenlandsk statsborgerskab i deres lande. Dette kan også gøres ved at forberede sig som en repræsentant for både organisationen og samfundet. Priset være navnet på treenigheden Abraham. Priset være navnet på jomfruen Maria. Annonceret af Etiopiens forældre Govermund den 21. december 2013 i den etiopiske kalender eller den 30. december 2020 i den europæiske kalender. Efter den 21. februar 2013 i den etiopiske kalender eller den 28. februar 2021 i den europæiske kalender, når som helst og hvor som helst, når treenigheden kun ved den fejende handling, ødelæggelsen, begynde. Dette kan kun stoppes ved tiggeri og bøn fra treenighedens lærere eller af de primære servere i Etiopiens verdenslysstyring. Der er ingen anden løsning. Proklameret af den etiopiske verdenslette regering i overensstemmelse med den autoritet, der er givet os fra treenigheden, den 21. december 2013 i den etiopiske kalender eller den 30. december 2020 i den europæiske kalender. Treenighedens første slaver og tjenere. 1. Navn, Gebre Medhin, underskrift, fingeraftryk. 2. Navn, Sefe Selasse, underskrift, fingeraftryk. 3. Navn, Fes Embed, underskrift, fingeraftryk. Og han sagde til mig, forsegl ikke ordene fra profetien i denne bog, for tiden er nær. Den, som er uretfærdig, skal være stille og retfærdig, og den, der er urim, skal stadig være snavset, og den retfærdige, han skal stadig være retfærdig, og den, der er hellig, skal han stadig være hellig. Og se, jeg kommer hurtigt, og min løn er hos mig, at give hver mand, som hans gerning skal være. Jeg er alfa og omega, begyndelsen og slutningen, den første og den sidste. Salige er de, der gør hans befalinger, for at de skal have ret til livets træ og kommer ind gennem portene til byen. For uden af hunde og troldmand og hoveder og morder og afgudt styrker og enhver, der elsker og løgn. Jeg, Jesus, har sendt min engel for at vidne for jer om dette i menighederne. Jeg har Davids rotte afkommer den lyse morgenstjerne, og ånden og bruden siger, kom. Og den, der hører, siger, kom. Og lad ham, der er tørst, komme. Og den, som ved, han skal tage livets vand frit. Åbenbaring af John kapitel 22, fra 10 til 17. Endelig er dette min varsel og råd til alle Adams efterkommere. Som du har set ovenfor, er din endelige dom kommet til at afslutte dig. Uanset hvem du er, vil du ikke undslippe døden. Det er alt, hvad jeg kan sige, hvis du forstår lidt, lyt til mig. Du kan ikke bedrage nogen, som du er vant til. Selv djævlen, der driver dig, undslipper ikke. Så jeg anbefaler personligt, at du vil være til gavn, når du lægger dig i Guds hænder, udmyger du dig og omvender dig fra dit hjerte og beder ham om at redde dig. Lov til ham, at du kun vil lytte til hans sandhed, du vil adlyde ham, og at du vil være hans oprigtige tjener. Bed oprigtigt til Gud om at give dig barmhjertighed og hensyn til den hellige jomfru Maria og for de herlige engle. Hans fred og den brændende ovn er foran dig. Dette er mit råd til dig, mit folk. Jeg ville ønske, du kunne krydse som os. Vi, Guds tjenere, jomfru Marias tjenere og de ortodokse patrioter, ønsker dig stadig i dag alt godt. Hvis du er smart, skal du udnytte denne korte tid, der gives til meddelelsen, der skal distribueres over hele verden. Kættere, protestanter, katolikker, salvede, nåde, racister, du har ingen nåde. Jeg forsikrer dig igen, du har ingen barmhjertighed på nogen måde. Det forventedes, at muslimer skulle omvende sig, indtil denne meddelelse blev offentliggjort. Få har brugt det. Men på samme tid kan jeg forsikre dig om, at efter den 21. februar 2013 i den etiopiske kalender eller efter den 28. februar 2021 i den europæiske kalender, vil de muslimer, der stadig tror på deres egne falske historier, være helt som kættere, protestanter og katolikker. Og deres skæbne vil også være for muslimer. Må Gud give forståelse for alle ærlige, blide og venlige mennesker. Om. Velsignet være navnet på Abrahams, Isaks og Jakobs Gud. Om. Velsignet være navnet på jomfruen Maria. Om.